Hej kære lytter, og velkommen til endnu en fantastisk episode af Arkaden. I denne uge diskuterer vi det nye leak omkring den endnu ikke officielle PlayStation 5 Pro. Et leak, der hvis ægte viser, hvad der bliver den kraftigste konsol på markedet. Hvad betyder det i forhold til Xbox, der ifølge rygter også kommer med en ny midgen-konsol i år, men ikke en konsol, som er stærkere end den nuværende Xbox Series X? Altså tager PlayStation angiveligt et stort spring i forhold til hardware modsat konkurrenten. Og diskussionen er spændende, fordi den leder op til episodens store samtaleemne, nemlig er GTA 6 det vigtigste spil nogensinde? Netop det hævder en anerkendt industrianalytiker, og vi diskuterer, om det betyder noget, hvis GTA 6 er bedst at spille på PlayStation. Vi diskuterer også Bungie og PlayStations nuværende forhold, der ifølge rygter er meget anstrengt. Vi snakker om den tidligere PlayStation-chef Sean Layden, der påstår, at konsolidering er kreativitetens største fjende. Og så diskuterer vi, at danske Pixel TV bringer Danish Game Awards tilbage. Men det virker altså til, at de har mere fokus på e-sport, Twitch og influencere, end den reelle danske spilbranche. Ja, vi snakker om meget og meget mere end det. Så lad os komme i gang med showen. Hej alle sammen og velkommen til Arkaden episode 154. Arkaden, det er en podcast, hvor hver eneste uge taler om de største og de nyeste nyheder inden for gamingverdenen. Og så er Arkaden ikke bare navnet på Danmarks største gamingpodcast, det er også navnet på Danmarks største gamingmedie. Woohoo! I dag har vi et sindssygt fedt hold. Fordi ikke nok med, vi har den smukke Nikolaj Jyde. Goddag, Nikolaj. Goddag. Hej. Nikolaj, er du sådan lidt nervøs lige nu? Nej, jeg er stresset. Ja? Det er stress, du ser. Du er stress. Hvad er du stresset over? Arbejde. Okay. Ja, fordi jeg tænker jo på, at der begynder at nærme sig en deadline. Din kæreste, hun er jo gravid, højgravid. Ja. Og vi er jo inde i den periode lige nu, hvor teknisk set, så kan det ske nu. Ja, og og det er jo måden, jeg koper med det stress på, det er ved at drukne mig selv i arbejde og andre ting. Så ja. Hvornår er det, hun har termin? Der har hun den 29. Så det er om 10 dage. Altså, 10 dage? Hold nu kæft, der er jo masser af tid. Hvorfor fanden var det, du ikke... Vi er jo inde i terminsperioden, jo. Hvorfor kunne du ikke tage med mig til Sverige? Og du er godt klar over, at det er ikke, fordi man skal føde. Nej, men de fleste førstegangsfødende, de føder jo senere. De fleste gør. Ja, det er rigtigt. Derfor er der stadigvæk en væsentlig sandsynlighed for. Men så kan du altid sige, Nikolaj, hvis det er, at du ikke er der. Prøv at høre her, Freja. De fleste føder senere end terminsdagen. Det er altid nemt at være bagklog. Ja, jeg kunne måske godt have taget med dig til Sverige, men det vidste du jo ikke på det tidspunkt. Nej, det er rigtigt. Lad os sige ej til de andre to fantastiske mennesker. Vi har ingen ringere end Rasmus Lund Hansen, tidligere Game Reactor Man, tidligere fuck hedder det, Daily Rush hedder det, jeg glemmer altid navnet. Hey! Daily Rush. Og nu er vi så heldige at have ham herovre på Arkaden. Du er jo en mand, Rasmus, der faktisk hver gang du har været med i podcasten, så har jeg modtaget mange rosende beskeder for at have dig med, fordi at folk, de synes du er så savlig, og det ved jeg ikke, hvad det siger os. Nej. Jeg synes også, det er god. Har du det godt? Ja. Yeah. Fedt. Yeah. Det var godt. Sige. Altså, det går meget godt. Har du glædet dig til episoden i dag? Ja, det har jeg da. Ja, jeg glæder mig altid til at være med i morgen. Ja, det var godt, men det var fordi, jeg ved, i dag der har du sådan specifikt sagt, jeg vil gerne være med i den her episode. Ja. All right. Yeah. Det kommer vi til. Jamen, det er fordi, der er noget i mindet, som jeg har meninger og anekdoter. Og, hey, det bliver og så har vi Morten Vilstrup Pedersen. Goddag, Morten. Har du det Goddag. Godt? Ja, det kan du fandme bande på. Du har lige været på LAN. Ja, ja. Til LAN party. Ja, for fanden. Hvor var du hen? Jeg var i Fredericia. Ja. Danish Xbox League. Sådan. Represent. Så jeg sad jo i din yndling, eller hvad hedder det, dit drømmescenarie, i en hal fyldt med Xboxe, omvendte Xboxe. Altså, vi talte jo 60 plus Series X, der bare stod og brumte derudad. Det er fedt. Det er et mega spændende event, det der, som Danish Gaming League har, eller Danish Xbox League har fået op at køre. Det er sindssygt spændende. Og det er jo sådan et LAN-event, som de har to gange om året, er det rigtigt? Jeps.
Det er fucking vildt. Du har også lavet en ret fin artikel omkring hele det arrangement. Og, ja, jeg har prøvet at bevæge mig ud i noget uvant og lave noget opsøgende et eller andet. Ja, var det godt event? Var det sjovt? Ja, altså udover at det blev totalt ramponeret, at jeg var nødt til at køre hjem om natten til syge børn og så videre, så var det mega fedt. Altså, jeg peakede, da jeg fik bank i Mortal Kombat-turneringen, det vil jeg gerne sige. Ej, sindssygt. Der kan man mærke den der gamle, altså sådan gamle LAN-følelse, man får frem om, at jeg skal slå dig i Mortal Kombat næste gang, de dumme. Ja. Fordi det er jo sådan... Jeg må indrømme, jeg er jo ligesom dig, Morten, så er jeg jo i midt 30'erne, og, og der er jo et eller andet med, du ved, man har jo ikke tid på samme måde til at tage til den slags ting, men de få gange, jeg har været til et LAN-event, der har det været sådan en helt unik følelse, Nicolai. Vi har jo haft sådan et Destiny-LAN-event, vi har været til, hvor vi lavede live Destiny-podcast, og jeg skal komme til dig hver gang, og det var sjovt, der er, altså man bliver sådan beskidt teenager igen, ja, når man er der, ikke? Det er ret fedt. Det skal vi gøre igen. Ja, men altså jeg har faktisk, der var nogen inde på det der Dennis Xbox League, som, som ligesom sagde til Morten, at han skulle tage at få nogle flere fra arkaden med, og så sagde, ved du hvad, det gør vi fandme. Vi tager med næste gang, de holder et event, så tager vi derud, og så laver vi en fucking live podcast derfra, Nicolai. Vi er jo en Xbox First podcast. Det er vi ikke. Nej, jeg vil bare lige sige, det er vi virkelig, virkelig ikke. Nej, men det... Ej, okay. Hvad hedder det? Lad os bare så meget. Prøv at høre. Lad os hoppe direkte ud i det. Først, det første, vi skal snakke om, det er, at i dag, så er det den 19. marts. I weekenden, det der altså er den 23. og 24. marts, der har vi et event. Et Nintendo-event, som vi har æren af og afhold det anden gang, vi laver noget for Nintendo, og forhåbentlig er det ikke sidste. Der sender vi live op fra Bruuns Galleri i Aarhus, hvor vi sender fra 10 til 17, både lørdag og søndag, og har en masse spændende gæster med. Og jeg vil gerne løfte sløret for nogle af dem, der kommer på besøg i den her episode, bare som en lille teaser. Mm-hmm. Men til at starte med, så må jeg bare sige, at jeg kan slet ikke fortælle jer, hvor meget jeg glæder mig til det. Det er helt uvant på den måde, sådan at skal sende live. Du ved, da vi var til det sidste Nintendo-event, så var det mere et socialt arrangement frem for et show. Og den her gang er det et show først og fremmest. Man kan sagtens stå og se det, man kan godt komme og hilse på os, og det vil vi elske. Det bliver både mig, Nikolaj, Jørgen Bjørn, Melina, og så er der vildt mange fra hele arkadenholdet, som også kommer og siger hej. Rasmus, tager du toget og stopper og siger hej? Jeg kan desværre ikke komme, jeg skal arbejde. Hvor fanden? Ja. Hvad med dig, Morten? Kommer du? Ja, det kan du da vande på. Sådan, der kan man se. Og hvad lige når du stopper på perronen i Aarhus, så kan du godt lige kigge ind. Det er jo lige om hjørnet jo. Det er det. Forsinkelser. Ja, jeg ved det. Det forventer man jo, når man kører med DSB. Jeg skal desværre ikke køre til Aarhus. Nej, jo. Hvad hedder det? Men jeg glæder mig helt vildt meget, og håber selvfølgelig, at de kommer og støtter op. Også fordi, at der kommer også nogle virkelig vildt spændende mennesker. Prøv at høre. Vi har en tegnefilm stopper, som kommer, og hvad hedder det, snakker om, og hvad hedder det, lægge stemme på tegnefilm, men vi har, og det er måske sådan lidt hårdt, hvad har det med spil at gøre? Ah, det er bare wait and see. Men en, jeg godt vil løfte sløret for navnet på, det er en fyr, der hedder Felix Sanchez, og det navn siger jeg ingenting. Felix Sanchez, han er dansker, men en del af en kæmpe stor international Nintendo-platform, der hedder Nintendo Live. Du ved, vi snakker 800.000 abonnenter på YouTube, hvor han ligesom altså sender og er en del af det team, der er der. Han er 22 år, han kommer og blandt andet og sidder og snakker. Vi har også besøg af den dejlige Lasse Vestergaard, som kommer og siger hej. Vi har besøg af Kasper Harding, spørger Kasper, som kommer, en af mine gode venner. Vi har også besøg af en fyr, der hedder Tobias Madsen, som har lavet en masse sådan YouTube-sange til børn. Blandt den der ikke mere mælk, hvis man kender den. og det der bliver målet, han kommer på søndag, og det der målet med ham, det er, at vi skal sidde, han ved ikke det her endnu, men vi skal sidde og lave en Nintendo-sang på en anden time. Det er målet. Det er ligesom det der musik-ting på DR. Ja, det bliver fucking sjovt. Og mange, mange flere. Der kommer mange flere mennesker. Prøv at, jeg glæder mig fucking meget. Det bliver skide sjovt. Ja. Og så er vi der også, Nicolai. Det bliver også skægt.
Ja. Vi skal blandt andet kåre de 10 bedste Nintendo-karakterer. Ja. Altså sådan personer, ikke? Og der, der er jo Mario, ikke også? Og så er der Princess Peach. Den tænker jeg, at du sidder over. Er du sikker? Ja. Hvorfor? Jeg kan i hvert fald komme i tanke om to. Nej, tre karakterer kan jeg komme i tanke om. Jeg tror, det er næsten, det er næsten halvvejs. Det kan også være, det er fem, vi gør. Men det, så er du endnu tættere på målet. Nej, men jeg tror faktisk, vi gør det sammen med Felix Sanchez fra Nintendo Live. Og selvfølgelig Jørgen, som er kæmpe Nintendo-fan. Ikke? Og så mig, som... Som er der. Som har du holdninger. Ja, det er spændende. Jeg glæder mig. Ja. Hvad er der ellers at snakke om? Jeg håber, folk benytter lejligheden til lige, og selvom man ikke er nødvendigvis interesseret i, hvad hedder det, Princess Peach eller Nintendo for den sags skyld, ligesom altså mig selv inkluderet, så kan man stadig godt lige komme forbi og sige hej, og lige hilse på arkaden-holdet. Det er jo, det skal I være velkommen til. Ja. Ja, jeg tror også, vi skal understrege, at det er jo, altså hvis man ser på noget af det, så er der nogen, der har været bekymret for, at det måske kun var for børn. Ja. Altså, ja. Der bliver også meget andet at se. Ja. At det ikke, altså det kan godt være, at der er nogle kreaområder til børnene og alt det der, men der er også noget for andre. Altså hvis man kommer, så skal man jo males i ansigtet. Det er et krav, hvis man vil ind og hilse på, og så skal man males i ansigtet som Princess Peach. Med et arkaden logo. Nå, okay, ja. Nå, eller med et arkaden logo. Det bliver malet som Morten Urup. Det kan vi også fange. Vi sidder og optager lige nu. I dag er det som sagt tirsdag den 19. marts, og inde i vores Discord-gruppe, der har jeg sagt, hey, vi sender live nu. Hvis man har noget, man gerne vil spørge om, eller et eller andet, eller have vi snakker om, så kan man jo skrive det, mens vi optager, og så taler vi om det. Der er en, der hedder Nikolaj med K, det vil sige ikke dig, Nikolaj, men en anden Nikolaj, der har skrevet fire spørgsmål. 1. Har kæden fået for mange bolde i luften? Nikolaj, har vi det? Valid. Jeg synes, det er et godt spørgsmål. Valid. Ja. Så det var jeg faktisk selv nervøs for, at vi vil få med alle de initiativer, som arkaden har i gang sat her på det seneste i det seneste år. Men jeg tror faktisk ikke, at det er tilfældet, at vi har for meget, fordi jeg synes ikke, vi har taget hele arkadenholdet og smurt det ud på alt for mange initiativer med film og tv-serier inkluderet, fordi hver gang vi har udvidet og påtaget flere opgaver, så har vi også taget flere mennesker ind til at hjælpe med at løfte den arbejdsbyrde. Ja. Det gjorde vi, da vi begyndte at skrive udgive artikler og startede vores hjemmeside. Der fik vi en masse skribenter ombord. Blandt andet Rasmus og Morten. Og for nylig nu her, når vi startede på film og tv, så har vi også udvidet holdet af skribenter med flere skribenter, der skriver primært til film og tv. Ja. Og så har vi jo, som I nok ved, fået Rikke Kulin og Jacob E. Hensley til at være værter for Beta Critic, vores nye film- og tv-serie-podcast. Ja. Så jeg synes, det er et totalt validt spørgsmål. Og jeg var selv nervøs for det, men ja, det tror jeg ikke, vi har. Fordi vores fokus er stadigvæk på samme måde på gaming, altså de af os, der sidder her. Ja. Ja. Jeg venter med at svare. Hvad føler I? I sidder jo sådan lidt på, og kigger på, mens at der er flere og flere mennesker, som kommer ind i crew, Discord-gruppen. Lægger I mærke til væksten, Morten og Rasmus? Og føler I, at der er gang i for meget lige nu? Man må gerne være kritisk. Der er gang i for meget. Hvad sagde du? Jeg siger, jeg føler ikke, der er gang i for meget. Nej. Overhovedet. Der er gang i den. Der er gang i den. Det er fedt. Altså. Mm-hmm. Fedt. Men for meget, nej. Er du galt? Nej, altså jeg tror, når den nye hjemmeside, den... jeg tror, det er den eneste sådan sted, hvor jeg kan se, at der er gang i for meget. Det er, du ved, det der forsiden, så lige pludselig så bum, bum, bum. Så den, man har skrevet for 10 minutter siden, den er allerede væk. Ja. Det er sådan set det eneste, jeg synes, hvor man kan se, okay, der går det for stærkt, men det er jo ikke fordi, at der er nogen, der er strukket ud og ikke tager den tid, de skal osv. Det er bare lige det format, og det tænker jeg, det bliver bedre, når vi får den nye hjemmeside. Jeg synes heller ikke, som sådan arkaden har gang i for meget. Mm. Jeg kan mærke, at jeg har gang i lidt for meget. jeg synes, du har fuldstændig ret, Nikolaj. Det har jo været en præmis, det var, at når vi lavede de her nye initiativer, så skulle vi ikke tage noget fra folk. Mm. Vi skulle give folk. Og som du siger, så har vi altid fået, altså vi har øget antallet af holdmedlemmer, hvis der har været nye ting, der skulle gøres. Vi har altid sørget for, at der er en bestemt person, der kan varetage
hvad ved jeg, Morten her, han sidder og varetager vores Discord-kanal for eksempel, ikke? Så det var, vi skulle lave det, jamen fedt, vi skal have en, der har forstand på det, en, der kan... Skide godt arbejde, Jørgen. Mega godt arbejde. Den er virkelig professionelt sat op på vores Discord, det er super fedt. Og det samme med, hvad hedder det, Michael Engelbrecht, som står for vores TikTok, Morten eller Kasper Pedersen, som står for vores Facebook, Simon Nilsson, der står for vores Instagram, og så videre, og Mikkel, som står for vores YouTube-kanal, ikke sandt? Så vi har hele tiden sørget for, at der er nogen, der kan varetage. Men der er jo en, der sidder sådan med det overordnede overblik, og det er mig. Er Mikkel også måtte få tyndt ud, måske? Det er han, faktisk... Har han så mange opgaver? Ja, det har han faktisk. Ja. Hvad hedder det? Mikkel, han... altså, vi starter bare ærligt om det. Ja. Hvad hedder det? Altså, Mikkel, han er... Han pludselig han... udviklet podcasten, så tager vi et statusmøde for... Vi skal jo stå til ansvar over for vores investorer i gårsøjne, og vores lyttere. Ja. Og... Ja. Jeg er dem, der sidder og trækker penge ud. Ja. Ja, der er ikke nogen tvivl om... Der er ikke nogen tvivl om, at Mikkel han har også meget at se til, fordi vi har mange ting, vi klipper. Vi har en short, en videoshort, hver eneste dag, der udkommer. Ja. Det at klippe sådan en podcast, som tager 3 timer som den her, det tager faktisk en dag at lave, altså både lyd og video for ham. Ikke? Og nu har vi jo så fået Beta Critic også. Så du ved, vi har en bufferdag, sådan hver anden uge. Hvad hedder det til Mikkel? Ikke? Så det, hvis der er noget, der går galt. Så det er meget... Og vi sidder selvfølgelig, vi er heldige med, at det går godt for arkaden, så vi har også en masse økonomi, som kommer ind. Jeg kan være helt ærlig over for jer, det siger jeg også til skribenterne. Altså ambitionen med det her, det er jo, at det gerne skal være en virksomhed, der kan køre rundt. Og lige nu, der sidder vi jo og sparer op, blandt andet til næste år, hvor vi forhåbentlig kan begynde at ansætte folk. Altså sådan, lige nu er vi x antal mennesker, der får løn, vi vil gerne... få flere og flere ind på som fast lønnet eller faste på. Og altså fuldt lønnet, altså med fuldtidsløn. Ja, præcis. Det vil vi rigtig, rigtig gerne. Men det er muligt, at den første, vi skal prioritere, har Mikkel selv givet udtryk for, det er simpelthen at finde klipper mere. Ja. Oprigtigt talt. Altså lige så snart der begynder bare at være noget, der minder om penge, at det er den første, vi skal investere i. Fordi ellers så kan det godt være, at han drukner. Han gør det så godt, Mikkel. Det synes jeg også, han gør. Altså generelt, alle gør det fucking godt. Men nu, kan I mærke det? Vi snakker sgu bare lige ud af posen, lytter. Det er derfor, I godt kan lide. Forhåbentlig. Derfor, I godt kan lide det. Real talk, altså. Men, det der polerede glansbillede, som man får på sociale medier alle steder. Ikke? Altså, der er ingen fucking influencer her, vel? Nej. Vi er alle sammen influencer. Eller, apropos god segway, mig og Nikolaj, vi skal faktisk være influencer. Hvordan skal vi det? Nikolaj, vi skal lave en fucking unboxing. Det har jeg totalt. Alright. Jeg ved ikke, om der er mere influencer at lave en unboxing, end der er med at lave en podcast. Og jeg kan bare ikke lide ordet influencer. Nej, jeg synes, der er nogle... Jeg har det med selv at associere det med nogle negative ting. Ja. Vi kommer også lidt ind på senere. Videoen, vi skal lave med sådan en unboxing, det er også selvvalgt, skal jeg lige sige. Det er ikke noget, vi har fået penge for. Det er mig, der har... Jeg har fået at vide, at vi får en hemmelig... Jeg får en hemmelig pakke, så vi laver en short, eller en video en eller anden art, hvor vi optager det, og så forhåbentlig så er indholdet så fedt, at Nikolaj han bliver virkelig misundelig. Vi deles indholdet. Om den der ikke pakke. Om at få det. Det er det, jeg håber, der sker. Vi deles om det. Jeg ved forhåbentlig, hvem du får det af. Jeg ved, at det er fra et kommunikationsbyrå over i Sverige, der hedder MI5, men de har virkelig mange studier. Ja, det har de. Jeg var lige nødt til at kigge på det. Det kunne være var Grete ned fra grillen af, der havde sagt, Morten, må jeg godt sende dig en pakke? Sådan nogle gamle, kolde, våde fritter. Og jeg er glad for, at du sagde fritter, fordi det var ikke lige det, jeg tænkte. Okay. Alright. Fiskpakket ind i avispapir. Men jeg glæder mig rigtig meget til de næste par måneder. Så vil jeg også lige sige, altså jeg er jo sådan meget med, at vi gør tingene ordentligt. Jeg havde jo egentlig sagt, dengang vi annoncerede alle de nye initiativer her til arkaden, at den nye hjemmeside ville starte her på søndag. Altså der blev den launch den 24. Det er rykket en uge, simpelthen for at gøre det, hvad hedder det, helt smooth og ordentligt. Så vi ikke stresser. Det er en stor operation. Det er en kæmpe stor operation, og det skal ikke være sådan, du ved, hvor man lige pludselig, hvad ved jeg, ender med at miste alle sine skrevne artikler og sådan nogle ting. Så vi gør det over. Nej, det vil være noget rigtig rod. Prøv at tænke, hvis man bare er sådan en situation. Det vil være vildt uprofessionelt. Det er vildt. Det er trofalt. Ja, hey, god segue. Hvad hedder det? Lad os... Okay. Jeg håber så meget, det sker for os en dag. Eller det håber jeg ikke. Nej, hvad siger du? Det vil være så sindssygt. Det vil virkelig være... Det, man kalder nemesis. Ja. Det håber jeg selvfølgelig ikke. Men jeg er ikke kæft, lige for let stemning, så tager jeg lige endnu et spørgsmål fra Nikolaj, som han skrev, den anden Nikolaj. Han spørger,
sidder Nicolai Jyde faktisk og leger slash rollespiller flykaptajn, når han spiller Flight Simulator. Ja, og det gør han. Og jeg har, brugt, hvad var det, halvanden time, to timer af mit liv på at se dig flyve fra Kastrup til London? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vores kære lytter her, som har skrevet Nicolai med K, han var jo lige inde og kigge til mig, ja. Da jeg sad og streamede i går. Så jeg streamede Microsoft Flight Simulator, og der var jeg lige landet i Oslo, da han hopper ind i streamen. Så det var, meget, hvad siger man, det var meget mere kedeligt, end det normalt er. ja, men okay. Ja, og så i, det var i søndags, Morten, så satte jeg streamen op ind på Discord, fordi min intention var simpelthen, at det går for godt for arkaden, og vi løber alt for stærkt, altså apropos, ikke også? At vi bliver simpelthen nødt til at lægge en dæmper på energien, og ligesom drive interessen ned fra arkaden. Og det tænkte jeg, det nemmeste måde, jeg kunne gøre det på, det var simpelthen ved at begynde at lave Microsoft Flight Simulator streams, hvor jeg sidder på netværket og flyver et passagerfly, med alt, hvad det indebærer. Jeg tænkte, det må simpelthen være med til at dræbe stemningen, men det havde faktisk desværre den modsatte effekt. Nej, det siger fordi du til mig. Det endte med, at der var flere, der sad og kiggede med. Det kan du selv fortælle om et øjeblik, Morten, men folk var der rimelig investeret. Altså, folk gik der lidt over deres normale sengetid for at blive hængende og se. Ja. Er det rigtigt, Morten? Der var Michael Engelbrecht, der endte med, der sagde, at han skulle egentlig have været færdig klokken 10, og han endte med at sidde, hvad gik vi seng klokken 12? Først, 12 ja. Altså, det, du nu sagde du ikke ville kan lide at være influencer, men du er jo blevet influencer nu. Det er jo så slemt, at min halvandenårige datter vågner op. Er der stream? Jeg skal se med. Og så sad hun og så med og blev den største fan. Nej. Så kan det godt være, hun sagde, at det var en traktor, du fløj med. Close enough. Dejligt. Ja. Det kan være, Rasmus, hvis du skal... jeg ved ikke, om du gør det sådan noget, men der er jo også train sim. Ja, det kom det på være, Game Pass her for nylig, Train Sim World 4. Det er rigtigt. Og jeg skal blankt erkende, at jeg gav det også et lille skud. Rasmus, skal vi ikke lave sådan et simulator-hjørne? Arcade-hjørne? Ja, altså, det der er ved det, det er... Er det lort? Train Sim, det er sgu lidt kedeligt, altså. Er det kedeligt? Det er sådan, jeg har faktisk overvejet at skrive et eller andet om det, fordi der var ting i det, der decideret forarvede mig. Fra professionelle synspunkter, ikke fordi at simulationen var dårlig eller sådan noget, bare sådan de ting spillet opfordrer dig til at gøre, det er sådan noget, det er direkte fyreseddel, hvis du gør det i virkeligheden. Som bare kører til tiden. Sådan noget, hvor folk, der er sådan overhængende risiko for, at folk kommer til skade, og man ødelægger et eller andet, sådan alvorligt. Okay, sindssygt. Det bliver også lidt ham. Det er indlevelsen for dig så. Men hvad så, nu Nikolaj, han sidder jo og snakker med kontroltårne og rigtige mennesker og alt muligt, der sætter sig ned og leger kontroltårn. Det har du vel ikke i et tog på samme måde, har du det? Har du en kontrol? Nej, der er jo signaler, der... Ja, det er kun signaler, når du sidder og kigger køring, og så ikke nogen rigtige mennesker. Jeg føler, i virkeligheden kan det godt være, at man skal gribe en knogle en gang mellem og ringe til dem, der styrer tingene, og så enten have en mundtlig melding eller sådan en tilladelse til at gøre et eller andet, eller bare sådan høre, hvad fanden der foregår, ikke? Jeg keder mig så meget. Det har de også prøvet at implementere i spillet, men det svarer, at man trykker på en knap, og så siger, at nej, du skal køre efter signalen. No. Okay. Eller nej, du skal vente. Det står der bare som tekst. Det er, ikke, det er bare, fordi du ikke har modsen op, ligesom Nikolaj. Der må være nogle andre train sim, som er bedre, Rasmus. Der er den, der bare hedder train sim. Mine damer og herrer, jeg hijacker styringen tilbage Morten, her. Jeg har lige en sidste ting, jeg vil sige. I kan jo gå ind på vores Discord-kanal, den er jo offentlig. Og så har jeg tænkt mig fremover, hver mandag, der har jeg tænkt mig at streame Microsoft Flight Simulator, fordi jeg har alligevel sat det ind i min kalender, at der skal jeg sidde og spille, fordi der er nogle online events med air traffic control. Så hver mandag fra klokken 19 til klokken 23, der kommer jeg til at sidde og spille Flight Simulator, og så kan jeg lige så godt streame det. Hør, nu siger og så får jeg Jørgen til lige, nu siger jeg så Jørgen til lige at hjælpe mig med at få lyden fra air traffic control over også, okay. Så man kan høre med. Det er lidt mere spændende. Nu siger jeg bare det var så lidt alt sammen. Jeg ved ikke hvor mange. Så grunden til at jeg ligesom er ham der sidder og har det overordnede overblik, det er fordi når jeg sætter gang i noget, så følger jeg tingene til dørs. Så gør vi det godt. Det gør Nikolaj ikke. Nikolaj, han bare vent og se. Nikolaj, han er sådan bare vent og se. Jeg ved ikke hvor mange ting. Nikolaj, siden jeg lærte ham at kende tilbage i 2016, der startede vi en podcast, De Danske Guardians, og jeg ved ikke, hvor mange gange Nikolaj har annonceret diverse initiativer. Nu starter vi næste uge, så kommer der en lore-podcast hver eneste men jeg uge, tror, og så laver han en lore-podcast, og så er det jo også lidt kedeligt. Det er svært at få en tid til. Det gider jeg ikke. Nu må jeg sige sine idéer højt, fordi så tror den der idiot-abe-hjerne, stenalderhjerne, vi har, så har man jo gjort det. Ja. Så behøver man ikke gøre mere ved det. Man skal bare gøre det. Altså, han bliver også farlig om lidt, så det bliver til, de næste 4 uger, der kan du lave den stream, og så nej.
Fair, men det er en fair pointe, Morten. Det er det virkelig. Men jeg tror, du undervurderer, hvor vigtig en hobby flight simulator er for mig. Men nu får du snart en ny hobby, og det er et barn. Ej, okay, jeg har simpelthen en datter, der kommer ikke til at tage så meget helt tid. Vildt. Altså, hvad der foregår dernede? Jeg tror, hun får... Hvad er det der? Nu skal du gråbe af hende igen. Nej, jeg er bange for at blande mig. Jeg kan bare høre, hun... Nu slapper du fandme af. Jeg kan ikke høre det, så du... Nej, jeg kan ikke høre det, hvis du ikke havde sagt noget, Morten. Nej, jeg kan høre det. Hvad hedder det? Okay, fair nok. Hey, kaos. Alt er alt. Og klassens simulatorhjørne. Fuck, det er fedt. Skal vi tage den først? Dengang jeg var barn, der var jeg faktisk ret glad for flysimulatorer. Ja. Jeg er sådan en ung præ-teen, men det var sådan nogle, hvor man kunne kaste bomber og skyde missiler. Ja. Nej, det er kedeligt sådan noget. Det der bare flyve fra A til B. Det... Jeg kan mærke, at den her samtale er røvsyg. Så nu redder jeg lige alle vores... altså hele vores momentum. Jeg ved ikke, det driller bare. Det første, vi skal snakke om, mine damer og herrer, det er... Har ikke flere spørgsmål? Men altså, vi skal videre! Jeg tager ikke til de andre spørgsmål. Nej, vi tager de andre spørgsmål. Så kan vi tage dem efter pause. Nu op, Morten. Vi har 10 nyheder eller sådan noget. Vi kan godt tage nogle flere spørgsmål. Nej, der er mange. Stop nu. Hold nu op. Vi tager noget senere. Nu fortsætter vi. Første samtaleemne, vi skal snakke om. Det er faktisk en nyhed. Du sagde, at vi skulle have mere lytterinteraktion. Du følger det ikke til dørs. Okay, fint. Du følger det ikke til dørs. Det er også lidt en teaser for senere. Jo, ja, det er en god idé. Det bliver folk hængende. Lad i hvert fald ham der Nikolaj blive hængende. Ja. Janus Hasseris har skrevet derinde. Ikke så meget spørgsmål til podcast, men mere til dem, der læser med. Skal jeg spille Alan Wake 2 eller stream noget med... Hvad fanden? Hvorfor læser jeg det her højt? Det er jo ikke spørgsmål til podcasten, men dem, der læser med. Fuck. Baltreo. Baltaro. Balatro. Der er ingen, der ved, hvordan det udtales. Balatro, Balatro. Det er en roguelike deckbuilder, der så i stedet for dine korte minions eller monstre eller whatever magi, så er det bare sådan pokerhænder. Jeg forestiller mig, det er Yu-Gi-Oh! Bare med pokerhænder, og det giver slet ikke... Jamen, det er sådan noget. Det er i hvert fald, det er digital crack, åbenbart. Det har solgt 1 million eksemplarer, kom det lige ud her til... Jamen, det er ikke Palworld, vel? Nej, men det er fandme godt gået for noget, ikke, hvad der er. Der har lavet det, og det er en fucking roguelike, der sælger 1 million på et par uger, det er kræftet med vildt. Det er fucking godt gået. Men det skal vi ikke snakke om. Noget, vi skal snakke om, den første nyhed, vi skal tale om i den her uge, det er faktisk en dansk en. Danish Game Awards vender tilbage her i 2024, og det er Pixel TV. Jeg skulle til at sige vores venner, men det er de nok ikke. Hvad er det? Men folk over på Pixel TV er dem, der afholder det. Det gør de her til Gamebox i Herning. Der afholder dernede, og det er ingen ringere end Pilu Asbæk, som er vært for det. Og nice. Lad os... Jamen, det synes jeg faktisk er meget fedt, for at være helt ærlig. Og ja, det er jo fedt, det har ikke været der siden 2019. Og nu er det tilbage, og vi skal snakke en lille smule omkring, hvad vi synes omkring det. Nogle af de her kategorier, der er i det. En af vores meget dygtige skribenter, Emil Øgaard, han har faktisk lavet, vil jeg bare lige sige på eget initiativ, sådan en lille opinion piece omkring det, som vi også skal tale en lille smule om. Og jeg ved, Rasmus har mange tanker og meninger og holdninger omkring Game Awards. Til at starte med, så vil jeg bare sige, jeg synes, det er mega fedt, som udgangspunkt, det her event er tilbage. Jeg synes, det er mega fedt, at Pixel TV gør noget for ligesom at sætte fokus på den danske spilindustri, også med sådan et hæders show her. Jeg synes, at Pilu Asbæk er en cool vært. Han var jo stemme for Mario, så han er jo ikke helt uden for hvad kan man sige, for spilverdenen på den måde. Og jeg har jo også selv erfaringer med Game Awards, forstået på den måde. Tilbage i 2019, så var jeg faktisk nomineret til en pris. Og jeg var din plus one. Du var min plus one til det, det er rigtigt. Jeg var nomineret til årets ildsjæl på grund af G.G. Horsens, min tidligere serie, og jeg tabte. Jeg tabte til en, der hedder Fjallefar eller sådan noget, som er sådan en ret stor Twitch-streamer. Jeg har erfaringer med det. Det var meget sjovt. Men var det Simon Talbot, der var... Det var Simon Talbot. Ja, altså, ja. Så intentionen var rigtig god. Dengang var det... Nu siger jeg det bare, det var rigtig... Det var et dårligt show. Lyden, der var ikke lyd. Kan du huske det, Nikolaj? Kan du huske det? Der var ikke lyd, så man kunne ikke rigtig høre noget. Kan du huske det? Jeg husker ikke ret meget fra det show. Så det siger måske noget om... Altså, om programmet. Nej, jeg siger ikke, jeg kan huske Simon Talbot var der. Ja. Jeg kan ikke huske, var der, jeg er ikke helt sikker på, om der var lydproblemer. Der var, altså, du ved, mikrofonen virkede ikke.
Det var så gralt. Jeg er i tvivl om, hvordan det virkede på stream. Man kunne se det igennem sådan stream dengang. Men når man var til selve showet, så var det virkelig altså svært at få noget, der mindede om en god oplevelse, for man skulle hele tiden sådan sidde og forestille sig næsten, hvad der blev sagt. Så ja, altså det er jo en kæmpe, kæmpe stor opgave at afholde den her slags events. Jeg synes, det er en virkelig god idé, at Pixel TV afholder det til, altså til Gamebox, hvor der i forvejen er et publikum, og hvor folk alligevel er der. Altså, hvad hedder det? Ja. Men Nikolaj, inden jeg giver bolden videre til Rasmus, og også tager hul i noget af det, som Emil han siger, i hans artikel, hvad synes du så omkring det her som udgangspunkt? Det kommer til at virke lidt som om, at jeg stjæler Emils holdning til det. Nu har jeg jo lige læst hans artikel og forholdt mig til det. Ja. Og jeg tror, jeg er overvejende enig til de ting, han skriver. Så må du præsentere, hvad Emil han siger. Okay. Emil han har skrevet en ret kritisk artikel. Og titlen på artiklen, det er... i hvert fald den nuværende titel. Jeg ved ikke, om det bliver den endelige titel. Men det er... hyld nu bare den danske spilbranche. Og han retter kritik mod Danish Game Awards, blandt andet fordi, at han føler, der er et for stort fokus på at hylde danske influencers og e-sport, frem for at hylde de danske spiludviklere. Det er en af hans kritikpunkter. Ja, fordi hvis vi går ind og kigger, og nu giver jeg bolden videre til dig lige om 2 sekunder, Rasmus, men hvis man går ind og kigger på, hvad man kan stemme til, altså hvad det rent faktisk er, de hylder her til Danish Game Awards, så kan man gå ind og nominere folk lige nu, som, og de kategorier, der er, det er blandt andet årets gamer på YouTube, årets gamer på Twitch, årets familievenlige gamer, årets e-sportsstjerne, årets e-sportsforening, årets danske spilstudie, årets ildsjæl og årets øjeblik. Og jeg synes, når man snakker om at nominere den danske spilbranche, så er der faktisk kun en kategori. Der er en kategori, der har noget med de spilstudier, vi har i Danmark at gøre. Jeg gemmer, hvad jeg synes, og så giver jeg bolden videre til Rasmus, fordi du har siddet på bænken i noget tid. Jeg har jo engang vundet en Danish Game Award, kvæg mit tidligere arbejde hos Game Reactor, fordi vi vandt det, der hed MUF-prisen, og den skal nok uddybe. Den sidste gang, som det blev afholdt, så vidt jeg husker, det var i 2013, så tog det en lang, lang pause, fordi organisationen, der arrangerede det, holdt op med at eksistere. Jeg har været med til uddelingen 2 gange, og det, der er mange historier om dem. Danish Game Awards har altid været en lidt mærkelig størrelse. Oprindeligt blev den lavet af det, der hed Multimedieforeningen, eller MUF, som var en lille sammenslutning af de store publishers, danske kontorer og de danske retail-distributører. Så det vil sige, EA, Ubisoft, Nordisk Film Interactive, der har PlayStation, og jeg tror nok Nordic Game Supply, der dengang hed 2K Rockstar og Bethesda i Danmark, og var dem, der solgte deres spil. Og så, jeg kan ikke huske, hvem der ellers var med, men der var sådan 7-8 medlemmer eller sådan noget. Og de fleste af dem har ikke kontor i Danmark mere, og sådan set lukket, ikke? Men det var altid, det var sådan en fest for de helt store spillere i branchen, de allerstørste spillere i branchen. Og fordelingen var, at det var sådan 50% jury, og vi sad også i juryen Game Reactor, og 50% brugerstemmer, der afgiver, hvem der vandt. Så det vil sige, at reelt var det bare en popularitetskonkurrence. Altså FIFA vandt altid årets sportsspil, og hvem der havde solgt mest, vandt altid årets actionspil. Det var enten spørgsmålet, om det var Call of Duty, eller om det var GTA det år, hvor det udkom, der løb med den. Ikke? I de 2 år, hvor jeg var med til prisuddelingen, der er det eneste danske spil, der vandt, eller det eneste danske islet, der var, det var da Far Cry 3 vandt bedste co-op eller multiplayer eller sådan noget, fordi co-op-delen var lavet af Ubisoft Massive, som havde hende, der var, jeg tror hun var lead, eller var tæt på at være lead-designer på co-op-delen i Far Cry 3. Hun var dansker, hedder Ditte et eller andet, og var i Ubisoft i Sverige. Og det var sådan det eneste sådan rigtig danske islet, der var i det, fordi det hele handlede om AAA-spil, der alle sammen kom fra USA. Så det vil sige, vi sad sådan en masse danskere hjemme og gav priser til nogle amerikanske udgivere, der så ikke var der, fordi de boede i USA. Ikke? Så det var sådan en dansk salgsrepræsentant, der overtog imod og holde taktale for dem hver gang. Med eller andet, ikke? Og så var der sådan den der MUF-pris, der blev delt ud til nogen, der virkelig havde givet den gas inden for
branchen i mange år, og det var sådan typisk community-folk eller sådan noget, acting eller presse eller sådan. Det var også derfor GameReacts vandt den. Og det var sådan lidt stemning omkring det, synes jeg, blandt de folk, jeg snakkede med, det var sådan, det hele var lidt en vits på en eller anden måde. Fordi at det var så internationalt orienteret. Altså, vi kiggede over mod amerikanske spil og amerikanske publishers og til nøds store europæiske publishers, ikke? Men der var ikke rigtig noget. Altså, den Danish-delen af det var ikke rigtig til stede. En ting, man altid skal holde sig for øje med omkring prisuddelinger, det er, de bliver mest af alt uddelt for at give opmærksomhed til dem, der uddeler den. Mm. Og i det her tilfælde, dengang var det så ja, PlayStation Danmark, Xbox i Danmark og Ubisoft EA, de store udgiver, ikke? Og det afspejler showet selvfølgelig. Og den kan man så tage og kigge på nu, sådan at sige, hvem er det, der afholder det nu? Det er Pixel TV. Så det er egentlig mest af alt for at promovere dem, og den slags, de laver, ikke? Så det vil sige, de er mest af alt en online video, et online video medie, så er det selvfølgelig online video medie folk, som de hylder mest af alt. Mm. Meget af det rigtig dansk islet, og det vi sådan egentlig savner ved nye Danish Game Awards også, vi er jo dækket af det, der hedder Spilprisen, som vildt er organiseret af den danske spilbranche, altså udviklerne og udgiverne, som der sidder en masse små kontorer rundt omkring i Danmark, som bliver afholdt i slutningen af april, jeg sidder lige op. Den kom sådan efter Danish Game Awards lukkede første gang, og sådan stille og roligt voksede sig lidt større og større og større, ikke? Den er selvfølgelig også præget af, at det danske spilmarked er meget indie, og det er mange små huse, der er IO, og måske ja. Dem, der laver Deep Rock, der sådan for alvor sælger millioner sådan ude i verden, ikke? Men det vokser, og det vokser, og det er også med til at give mere og mere, mere opmærksomhed omkring dem, og ligesom vise, hvad vi kan herhjemme, ikke? Og det er sådan, jeg vil sige, det er den rigtige prisuddeling, ikke? På en eller anden måde. Morten, hvad tænker du om det her? Hvad er din holdning til Danish Game Awards? Det er jo nogle gange, når man tænker, at jeg skal være med i en podcast, så tænker man, eller sådan et afsnit her, så tænker man, ja, det er Morten Urup, der skal pleje at sige de kontroversielle ting. Så lige pludselig så sidder man og tager sig selv i at tænke nogle ufattelige kontroversielle tanker. jeg synes faktisk, det er noget fis, at det er Pilo Aspect, der skal være værd. Det synes jeg faktisk. Det var i hvert fald min allerførste tanke. Fordi i det mindste Simon Talbot kan jeg da forstå, fordi at han har streamet og så videre selv og spillet en masse spil. Der ved jeg, at og alle siger, at Pilo Aspect er gamer. Det kan også godt være, at han er stor gamer. Jeg ved bare ikke lige, hvor fanden ser jeg koblingen henne. Han spiller Mario, være, han for helvede. Så kan det jo være, at han er en... Altså, han er Mario. Jeg vil sige, jeg tror på Pilo Aspect som nørd. Altså, han læste hele Game of Thrones, inden han skulle med i serien, og han elskede den. Ja. Og han har lagt stemme til Luke Skywalker i den der underlige danske lydbogificering af The Force Awakens. Okay. Der med de der, du ved, hvor der kommer sådan en trillede, nu skal blade på. De der Star Wars-lydbøger, vi havde som børn. Jeg synes i hvert fald bare, hvis man tænker, den generelle person, der ser ham, tænker jo ikke, han er en gamer. Altså, det kan godt være, at vi kan grave dybt i det, og så sige det sådan, men det kan også bare være for, at jeg skal være bøvlet omkring noget. Så ligesom du siger, Rasmus, så synes jeg jo, at det er sådan lidt, at det er Pixel TV, der afholder det. Jeg synes måske, hvis man skal sige, at der mangler en kategori, så kunne jeg da godt tænke, her, Ananas Jern Juice, at der også skulle være noget om et eller andet, noget journalistik, altså årets gamingartikel eller et eller andet. Men når det er Pixel TV, der afholder det, så vil de jo så ikke kunne være nomineret i sådan den forstand, vil jeg jo sige, så vil det være sådan lidt biased, ikke? Mm. Og så kan jeg måske godt forstå, hvorfor den kategori eksempelvis ikke eksisterer. Den der kedelige tendens til, at når man skal lave et eller andet gaming i Danmark, så skal man have nogle kendte mennesker ind til at prøve at trække et mainstream-publikum. Ja, og det er der jo ingen i målgruppen, der rent faktisk gider. Altså alle os, der sådan... Nej. Spiller meget eller spiller jævnligt, vi er fucking lige glade med, om der kommer. Jamen, jeg synes jo, VGA er nået til et punkt, hvor det balancerer det sådan okay godt med musik og lidt og sådan. Det var mere, men der ser du jo også, det så vi jo også, at e-sport og influencer og alt det der, det er en del af det, men det er altså de der, du giver ud i siden. Det er dem der, hov, nu er der lige reklamer, og så har vi lige givet dem her væk og sådan noget. Ja, okay. Må jeg kommentere på det, Rasmus siger? Fordi jeg er meget enig med dig, Rasmus, i forhold til den betragtning med, at jeg tror, Pix TV har gjort det her, lavet kategorierne, som de er, for at prøve at hive mere interaktion ind, for at prøve at hvad hedder det, skabe mere interesse ved at tage de mest kendte influencer og lave dem front and center. Det tror jeg
helt koldt og kynisk, at det er årsagen til, at man har valgt at lave den her prioritering. Men jeg synes, jeg er fuldstændig enig i det som Emil skriver, som vi kommer nærmere. Og det er altså, at jeg synes, det er i hvert fald grotesk, at der er sådan en skævvridning i repræsentationen, fordi spiludviklingen handler ikke primært om influencer. Nej. Og e-sport, det gør det altså ikke. Det handler vi bør bruge den her mulighed til at virkelig at fremhæve og hylde den danske spilkultur, det synes jeg, og det danske spiludviklere. Nu gør jeg noget crazy. Nu går jeg ind og forsvarer. Du går kontra på den og siger, det bliver pisse fedt, det her. Jeg vil gerne forsvare Pixel TV. Jeg er ikke så negativ, i forhold til det her, som man... Jeg er enig i mange af Emils kritikpunkter. Jeg er faktisk også meget enig i meget af det, I siger. Jeg synes bare, der er en balance i det. Fordi der bliver nødt til at være en kommerciel tilgang til et event som det her. Pengene skal jo komme fra et eller andet sted. Og derfor synes jeg, at kommercielt set, så giver det max mening, at man prøver at skabe opmærksomhed til eventet igennem de her personlige kategorier til store personer, som for eksempel en stor Twitch-streamer, en stor YouTuber, der gamer og sådan ting, så får du automatisk en masse gratis i gåseøjne PR til dit event. Så jeg synes, det er mega vigtigt, og det er godt set af Thomas Benze og company derovre. Det vil bare rose. Jeg synes, det er ærgerligt, når det er, at man har et event, der hedder Danish Game Awards, ligesom jeg andre, og så kun have én kategori, der rent faktisk sidder og hylder altså alt det, man er der for i bund og grund. Fordi hvis jeg skal være rigtig, rigtig, rigtig ond et øjeblik, så er der godt nok mange af dem, der streamer på Twitch, og streamer på YouTube, eller laver YouTube gaming videoer, som ikke aner en fucking skid om noget som helst. Og det ved jeg. Jeg kan sige det her, fordi jeg er venner, personligt rigtig gode venner, med en person som Morten Mønster, som har en af de største gaming-kanaler i Danmark, og han aner ikke en fucking skid om noget som helst. Han streamer det, der er penge i. Det er sådan helt hårdt. Sammen med dem, der er på YouTube, eller på Twitch, ikke også? Bare fordi du er på Twitch, så er du ikke nødvendigvis en skid med gaming at gøre. Altså, nu er vi heldige at have en som Minamumi, som jeg synes er undtagelsen. Men altså, hvis man går ind på Twitch, så er der kraftet med mange, som du ved, så sidder de bare med lidt påklædt og lidt eller andet, og sidder og prøver at få lidt, så sidder de og spiller Fortnite, for at folk kan sidde og give dem lidt donationer, så de måske trækker lidt længere ned i blusen, ikke? For at være rigtig, rigtig ond. Jeg kan huske, Nikolaj, fordi vi har jo brændt nallerne mange gange ved at invitere folk ind, som var Twitch-gamere, ikke også? Mm-hmm. Og så tænker nu skal vi have nogle fede samtaler om industrien, og så finder vi ud af, okay, de aner ikke noget som helst. Vi er i hvert fald blevet skuffet en del gange. Ja. Vi er også blevet overrasket positivt over nogle af de streamere, vi har. Minamumi for eksempel. Minamumi eksempel. Jeg synes, og jeg har ikke lyst til at tale over en bred kamp, men jeg har lidt en opfattelse af, at som du også siger, at mange streamere, de føler ligesom det, der er allermest populært, og det, der giver dem allermest interaktion. Og det er måske ikke, de har måske ikke så mange holdninger til det, som vi går op i her ved arkaden. Men derfor, i samme kategori. Men igen, hvis jeg skal holde fast i det, jeg starter med at sige, nemlig at der skal være, altså, jeg forstår godt, at de vælger at have de her kategorier, og jeg synes også omvendt set, at en Twitch streamer eller en YouTube gamer bør have en kategori. Jeg synes bare, at der hvor skævvridningen er, det er, at det er det, de har tænkt først, og industrien sidst. Der mangler som halvdelen af de her kategorier. Burde være noget... Og størstedelen bør være rettet mod spiludviklere. Burde være noget, der hylder danske spil eller industrien. Ja. Jeg har intet problem med, at fucking Spider-Man 2 eller Call of Duty eller et eller andet kæmpe stort internationalt spil får en pris her også. Jeg synes bare, det er industrien og det er spillene, vi skal lægge vægt på. Og vi har 100%. Faktisk... Vi er så heldige her i Danmark, at vi har en fantastisk og stor... og blomstrende spilindustri med så mange forskellige dygtige spiludviklere. Og derfor så synes jeg, det er ærgerligt, at vi giver dem en plads. Helt enig. Altså, fordi det er det, man burde kunne gøre. Og derfor så er jeg jo nok lidt enig i, at det bliver lidt en joke, det her. Altså, fordi det et eller andet sted, så er det så langt væk fra det, det prøver at hylde, hvis det giver mening. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at tage fat i nogle af de ting, som Emil han siger. Nu har vi teaset for dem flere gange. Nikolaj, jeg bad dig om at tage på uddrag af nogle citater fra Nikolaj, fra Emil, inden vi starter med optag. Vil du ikke prøve at komme med nogle af de nedslag, han kom med i hans artikel? Jo, det vil jeg godt. Fedt. Hvad hedder det?
han skriver med hensyn til det her med at hylde, han føler, at de ikke til en strækkelig grad hylder den danske spilbranche, så siger han, at han oplever en kedelig berøringsangst for rent faktisk at hylde dem, der bør hyldes, nemlig den danske spilbranche, som vi også siger. Og så fremhæver han, at der er et disconnect mellem intentionerne bag showet, og det, som showet rent faktisk drejer sig om. Ja. Han skriver, der er et kæmpe disconnect, hvad intentionerne bag showet er, og hvem der rent faktisk hyldes. Ja. Ja, men det er jo enige i. Altså, det er vi jo alle sammen enige i, lyder det til, ikke? Altså, Altså, det er også bare, det bliver også bare, for jeg har på ingen måde, jeg tænkte mig faktisk om, nu er jeg helt ærlig, ligesom i starten af episoden, så er jeg meget ærlig nu. Jeg har ikke lyst til, at arkaden skal være dem, der altid fucking sparker mod Pixel TV. Jeg har ikke lyst til, at vi altid skal fremstå som nogle lidt bitre personer. Da det var Emil, han sendte den her artikel til mig, han spurgte jo, er det her cool? Er det her cool, at jeg deler mine holdninger her? Så skal jeg være ærlig at sige, jeg tænkte mig faktisk om, og der var en del af mig, der var lige ved sådan at sige, uha, skal vi lade være med det, fordi det igen meget hurtigt blev os, der sparkede nedad, eller hvad man kalder det, ikke? Eller sidelæns. Eller hvorhen i hierarkiet man befinder sig. Jeg vil sige, vi ville have den samme holdning til det her, hvis det var Game Reactor, der arrangerede det. Det er nemlig det. Nu bevæger du nemlig over i det, som er ligesom hele grunden til, at jeg vælger, at den her artikel skal ud. Fordi da jeg sad og læste Emils artikel, som jeg for det første synes er ekstremt velskrevet, ligesom alt andet, han laver, så jeg bare, at jeg er så enig i det her. Ja. Og dengang vi besluttede, at vi ville lave arkaden, Nikolaj, altså som arkaden.dk og alle de her ting, der var noget af det, vi begge to var enige om, vi gerne ville. Det var at have en journalistisk tilgang til de her ting. Vi ville både ture og have de svære debatter omkring alt. Alt fra, du ved, det klassiske PlayStation versus Xbox, men også til, hvad hedder det, sådan noget som det her i bund og grund, ikke? Og vi vil være, altså vi vil gå imod alt det, vi gik ind for, hvis vi ikke turde at dække det. Så jeg synes, og vi skal også være i stand til at kunne tage imod kritik, vi skal være i stand til, hvis næste gang og næste år, hvor Pixel TV forhåbentlig laver det her event igen, så håber jeg, at det, at vi og jer lyttere giver kritik til dem, siger de her ting højt, gør, at man kan ændre det. Ændre, at man kan ændre dagsordenen til, at de her kategorier, vi efterspørger, den her hyldest til industrien, som vi alle sammen her i hvert fald synes, bør være der, at den rent faktisk kan komme ind i det. Men den kommer ikke, hvis vi ikke siger tingene højt. Og det er derfor, jeg synes, selvfølgelig skal det ud det her, og selvfølgelig skal vi også snakke om det her i podcasten. Emil, han kommer faktisk med en forslag til nogle nye kategorier. Så jeg tænker lige at læse dem højt. Det lyder således: årets danske gaming influencer, årets danske e-sportsstjerne, årets danske e-sportsforening, årets ildsjæl, årets initiativ, årets danske gaming event, årets danske spilstudie, årets danske spil, årets danske debutspil. Så der er en nærmest en 50-50 fordeling af, af hvad der rent faktisk er gaming relateret. Jeg ved ikke, om man kunne tage den endnu længere og så skubbe fordelen mere over mod gaming og danske spil, og så også lave, om man kunne lave en eller to kategorier til eller spil underkategorier, og man kunne have en, der bare hedder årets danske spil og måske årets danske indie spil. Det tror jeg personligt vil prøve at se, om man ikke kunne flytte endnu mere fokus end over det forslag, som Emil kom med her. Jeg vil have en kategori, der hedder danske, gaming influencer, en der hedder e-sportsstjerne, en der hedder e-sports hold, og så tror jeg, at jeg vil prøve at fokusere resten omkring gaming event og så forskellige spilkategorier. Det tror jeg vil prøve, hvis det var et forslag. Altså igen, jeg håber, at hvis der er en fra Pixel TV, der lytter til det her, eller læser Emils fremragende artikel, at de ikke ser det som et angreb, fordi jeg tror ikke, der er nogen af os, der mener det som et angreb. Det er konstruktiv kritik. Fordi jeg håber, at de laver eventet næste år igen. Det håber jeg. Og jeg håber, at de gør det endnu bedre dertil. Jeg synes, det er ærgerligt, at der kun er én fucking kategori til spilbranchen. Det er en joke lige nu, synes jeg. Og det virker så søgt, hvis jeg skal være rigtig hård.
Altså, når man kigger på, som jeg sagde, der er en kommerciel tilgang til det her, men det gør bare, at hjertet forsvinder fuldstændig. Den der disconnect, som I alle sammen beskriver, den forsvinder, fordi der ikke er, andet end kommerciel fokus. Og det kommercielle fokus er, når du sidder og får x antal fem store Twitch-streamere, der kan sidde og sige, hey, stem på mig alle sammen, kom community! Så kommer du ud til alle de her mennesker, og så reklamerer du for dit event indirekte, ikke også? Og det er da helt sikkert også derfor, de har været i stand til at få sådan som Elgiganten, og hvad der ellers har været, og Gamebox selvfølgelig til at facilitere det, til at gå ind i det og smide formentlig mange penge i det. Jeg håber, at det bliver bedre afviklet end tilbage i 2019, Nikolaj, da vi var der, fordi jeg synes faktisk, det var lidt uprofessionelt. Og der hørte jeg, jeg kan huske, der snakkede de om den gang, at det faktisk var et step up. Men når man laver et fucking show, så må jeg bare sige, som en, der arbejder i fucking showbiz, så sætter man en forventet standard. Mm. Og jeg synes, det var skrællet. Så jeg håber, at det... Altså, kan der være noget med, altså, at man måske er nødt til for at hente nok interesse og midler, at man måske er nødt til at virkelig prøve at appellere til nogle af de her influencer. Altså er det bare sådan vilkårene er, når spilbranchen, altså når ikke spilbranchen, men når interessen for gaming generelt i medierne ikke er så stor. Er det så bare sådan vilkårene er, hvis du gerne vil afvikle sådan et event og for at skabe nok interesse og for at skabe nok økonomisk støtte, at så er du nødt til at gøre det på den her måde her. Hmm. Det kan godt være, at man er nødt til at have streamerne og influencerne med for at skabe opmærksomhed om det, man også gerne vil. Men når jeg kigger ned over listen af nomineret til det her show, så kan jeg ikke se, hvad er det, de også gerne vil. Altså, det her er ikke en... Der er ikke engang nomineret nogen spil, for helvede. Altså, det er priser til personer. Ja, til streamer. De kunne lige så godt kalde det Danish Streamer Awards eller sådan noget, ikke? Mm. Ja. Fordi det er kun det, der er. Altså, hvad de vil, ikke? Det er sådan, jeg ved godt, der er en generationsskift her, og jeg er en gammel sur mand, og jeg er ikke orker. Jeg har mistet tålmodigheden med folk, der streamer på Twitch og så, alt sådan noget. Altså, jeg har meget brok mig over, og jeg forstår ikke, det er en helt anden målgruppe end mig, som de sigter efter her, ikke? Men stadigvæk, hvad er det, I vil? Hvorfor er der ikke nogen spil til jeres spillere? Fordi det er jo ikke spillene, det handler om. Det handler om, hvem der kan, altså, det handler om, hvem der er mest karismatisk foran et kamera. Men kære lytter, I kan være helt sikre på, at om 365 dage, når kategorierne bliver offentliggjort til næste års event, og vi optager et afsnit, og der er blevet ændret i det, så starter man nu med at sige, vi gjorde det! Vi gjorde det! Vi fik ændret! Hashtag Morten was right! Jeg vil gerne slutte af på en anden måde. Fordi, nej, må jeg ikke slutte af med, eller jeg vil gerne slutte af i morgen. Okay, nej, så tager jeg lige først. Jeg vil gerne tage et citat mere. Kom med et citat. Som passer meget godt i det, som Rasmus han siger her. Så det her, det er Emil, som reagerer på årets spilkategorier, eller årets kategorier til Danish Game Awards. Jeg er målløs. Der er ikke plads til en eneste spilkategori som årets spil. End ikke årets danske spil. Jeg kan på ingen måde se, hvordan dette event er inkluderende over for, citat, Danmarks dynamiske og innovative spilindustri, når de går efter formidlerne frem for producenterne. Mm. Det vil svare til, at man til Oscars hylder alle filmpodcast og biografer for at dele budskabet om forskellige film. Det synes jeg sgu er ret skarpt. Enig. Ja. Emil, han er en meget, meget dygtig skriver. Jeg synes, jeg vil gerne, hvis der er noget, jeg godt kan lide alle sammen, så er det, når tingene handler lidt om mig. Ja. Yeah. Og jeg sad og tænkte, okay. Hvordan får vi Danish Game Awards til at handle om Morten Urup? hvordan kan vi gøre det? Kan vi få arkaden på en eller anden måde til at have noget med det her at gøre? Og ja, jeg har kigget på det. Jeg vil gerne opfordre jer alle sammen til at gå ind og stemme. Og nominere folk inde på, Danish Game Awards. Og så er der nogle kategorier, hvor man kan nominere arkaden folk, og arkaden som platform. Så årets gamer på YouTube. Arkaden. Ja, arkaden er ikke det største. Jeg tror, vi har 700-800 abonnenter inde på YouTube. Det er ikke specielt meget, men vi er der. Giv opmærksomhed til nogen, der har brug for den, ikke? Nå ja, altså, lige præcis. Ja, ja. Fokus på de up and comings, altså. Ja. Ikke ham der, der allerede har 1 million views. Fuck ham. Og sammenlignet med,
sammenlignet med for eksempel Pixel TV's egen platform på YouTube, så er vi lige så mange visninger, som de har på deres indhold, kan jeg sige, på YouTube. Hvilket ikke er specielt meget. Nå, hvad hedder det? Næste kategori... Jeg tror, jeg vil jo nominere Jørgen Bjørn. Til der kommer du, så jeg har I got your back, man. Årets gamer på Twitch, der skal I gå ind, og så skal I stemme på Minamumi, okay? Minamumi, ja. Hun er fucking god, og hun fortjener det. Hun fortjener den pris. Årets familievenlige gamer. Det er også hey, Jørgen. Det er Jørgen Bjørn, ikke? Det er fucking Jørgen ikke, Bjørn, venner. Det der siger... Bare ikke, når han spiller Helldivers. Nej, men ja. Det kan være en opfordring til det. Hvad hedder det? Ja, så årets gamer på YouTube, Arkaden. Årets familievenlige gamer, Jørgen Bjørn. Og årets gamer på Twitch, Minamumi. Og så er der altså faktisk to kategorier mere. Årets ildsjæl. Mor nu op. Den tager jeg. Den her gang, der skal det være nu, jeg vinder. Jeg var nomineret tilbage i 2019. Jeg laver comeback. Må nu op for alt mit arbejde med Arkaden. Hey, fedt mand, gør det. Hey, mand. Gør det. Og den sidste, årets øjeblik, den kunne vi også godt få. Der er tre øjeblikke i Arkaden-regi. Dengang vi opkøbte, dengang vi overtog, hedder det Hardware.dk. Årets øjeblik i dansk spil. Vores Starfield-anmeldelse, Nikolaj, den har været høj omdiskuteret. Det er en af vores mest lyttede episoder nogensinde. Ja, det kunne være to bud. Ja. Eller dengang årets familiegamer Jørgen Bjørn slikkede på sin Xbox foran kameraet. Ja, der er yes. Mange, der er mange vejter om. Han kan mange ting, Jørgen Bjørn. Han kan appellere til alle aldre. Ja. Et montageklip af alle Morten Urups forfærdelige. Jeg synes, det kunne være rigtig sjovt, hvis I på en eller anden måde kunne gå ind og stemme på os dertil. Fordi jeg tror, stemningen mellem Arkaden og Pixel TV, den er dårlig. Så hvad hedder det? Og tvinge os ind. Fordi det ville blive bedre også. Ja, det ville blive dårligere. Det ville blive godt. Det ville blive... Prøv, der er ikke noget bedre end sådan lidt en anspændt stemning til sådan et event, okay? Det er sådan, du ved, sådan Will Smith-øjeblikket, hvor han går op og pander Chris Rock ind. Det er sådan en, vi skal have. Går Thomas Benz op og pander Morten Urban. Måske... Så kom alle lyttere ind på danesgameawards. Er det .dk eller .com? Jeg tror, det er .dk. Ja, det er jo opfordringen i sig selv. danesgameawards.dk, der er sådan en stor knap, der hedder nominer, eller giv din stemme, eller så trykker I på den, og så skriver I, ja, afgiv din stemme, hedder knappen, kan jeg sige. Ja, så trykker I på den, og så skriver I Morten Urup og Arkaden og Jørgen Bjørn. Hvad kunne Morten Urup finde på at sige for en mikrofon til sådan? Det vil jo altså allerede... Helt seriøst. Fucking... Det er sgu worth it, kære venner. Altså, vi skal nok... Det bliver livestreamet, ikke også? Prøv at høre, bare for at se Morten gribe mikrofonen. I skal jo vide det, Morten han forbereder sig jo aldrig til noget. Så han winger den altid. Hvad snakker du om? Og vi ved, det kommer til at... Hvordan det kommer tror til du, at de her manuskripter her, de bliver... hvordan de opstår? Ja. Du går ind og kigger på nogle artikler, og så putter du dem ind i dokument. Chat GPT, oh my god. Altså, nu har vi jo hørt det for ikke så kort tid siden i et afsnit, hvad du har sagt til andre mennesker til et baby shower jo. Præcis. Ja, det er godt. Netop. Inden at vi lige slutter den her halvdel, så har jeg lige et spørgsmål. Hey, vi startede med at have et lytterspørgsmål. Nikolaj der inde i Discord, da han sagde, hey, har Arkaden for mange bolde i luften? Gamer Brian, som han kalder sig, ham her fyren herinde. Han siger, Nikolaj, for mig at se, har Arkaden alt for mange bolde i luften. Ja. Det er bare min personlige mening, og det virker også lidt, at fokuset er aftagende for gaming-delen. Ja. Men jeg går da stærkt ud fra, at alle beslutninger, som træffes, har gjort dem omtanke, men jeg kunne godt se det fede i, at man i fremtiden streamede spil, især fordi, at I har fået opbygget en fornuftig lytterbase. Mm. Er fokuset forsvundet for gaming-delen? Det ved jeg sgu ikke, om jeg er enig i, for at være helt ærlig. Det. Hvis man kigger ind på vores hjemmeside lige nu, så fylder film og tv meget, fordi det hele ligger hulter til bulter. Ja. Men altså, det får vi jo snart styr på, og så bliver det meget bedre præsenteret, og så bliver alt pis godt. Der vil jeg jo sige, at det er en af de ting, som jeg har vil have fokus på Discorden, det er, at vi får et decideret streamerhjørne, at vi får mere fokus på det. Og det vil jo blive sådan noget med, hvor man kan se, når Minamumi går live eller et eller andet. Måske også undertegnet, fordi jeg kan også godt finde på at gøre det en gang imellem. Og så integrerer vi det den vej ind, og så det skal vi da helt klart have fokus på. Ja. Ja. Altså, jeg tror, du har ret i, at det er fordi lige nu så fylder det hele. Altså, lige nu er alting bare et samsurium, fordi både film og gaming, det bliver smidt sammen. Og der er rigtig mange filmnyheder, ligesom der altså også er rigtig mange gamingnyheder. Ønsket har i hvert fald aldrig nogensinde været, at fokuset skulle forsvinde, som vi har sagt mange gange her i podcasten, så er det meningen, at man får det som et supplement
man får noget ekstra. Altså fordi det er forskellige mennesker, der sidder og varetager det. Og jeg tror også, at lige nu er der en stor, du ved, hele spilafdelingen er lige startet. Folk synes, det er mega fedt, skynder sig ind og ser, jeg ved ikke, hvor mange fucking film og læser, jeg ved ikke, mange artikler og får det lavet til noget dansk. Så ja, jeg tror da helt sikkert, det har noget med det at gøre. Ja, jeg tror, vores sociale medier og så videre kan helt sikkert godt give et indtryk af, at spil, film og tv at tager noget fra gaming. Det kan jeg godt se, men det tror jeg helt sikkert noget, vi kan adressere, og noget, vi har tænkt os at adressere. Ja. I hvert fald for det første med hjemmesiden, ikke, også, som kommer i slutningen af den her måned her. Ja. Og lige så vedledes med vores andre sociale medier, det er også noget, vi kommer til at tage op, og hvordan man kan dele de ting op. Måske skal Betacritic have sin egen Facebook-side og så videre. Nej, det skal det ikke. Det kan jeg sige, det skal det ikke. Altså, hvorfor? Ja, nej, det er del af kæden. Det var et forslag. Jeg ved det, men jeg kan jo se, at der også er folk, der sidder og skriver, om det her inde i vores Discord, en opfordring til at hoppe ind og være med i debatten. Og jeg lytter jo til det. Jeg tror også, det er en tilvændingssag. Altså, når jeg sidder og kigger på IGN, for eksempel, eller fucking GameSpot, eller hvad der ellers er, så sidder jeg aldrig nogensinde og tænker, fuck, man, hvor er alt gaming-indholdet? Men IGN har også IGN Gaming, altså... Ja, men hvis du går ind på deres sociale medier... Hvis du tager appen eller noget, så sidder du og får det hele i en blandet... Okay, eller deres Facebook eller hvad? Det er jeg godt kan lide, for eksempel. Ja. Så altså, jeg synes jo, det er jo en tilvændingssag, men jeg vil gerne understrege, at det er meningen, at lige så snart vi starter den kommende hjemmeside op, så kan man vælge kun at blive eksponeret for gaming, og man kan vælge kun at blive eksponeret for film, hvis man vil det. Så altså, igen, jeg tror grunden til, at man føler, der er meget, hvad kan man sige, eksponering og fokus på film, det er nok, fordi det er nyt. Kunne jeg forestille mig, fordi... Men der kan jo også være noget flod og noget æbbe i, hvis der er rigtig mange af skribenterne, der sidder og kæmper med en masse anmeldelser. Altså hvis vi er inde i en periode, hvor der er sygt mange anmeldelser, så er der rigtig meget fokus på det, og så kan det godt være, at der er nogen, hvor der lige er lidt af gurketid, eller et eller andet, man skal sige, hvor folk har meget fokus på anmeldelser, men måske ikke ser så meget nyheder. Og vi har lige været i en situation her, ikke også? Altså, hvis man kigger på filmverdenen, ikke også? Der har lige været Oscar, der har lige været en masse store begivenheder der, så det er klart, der er en masse artikler der, som måske er blevet prioriteret at tage ud på Facebook, men det igen, det er en god kritik, fordi det skal jo selvfølgelig være en balance, og måske skal man finde ud af, jamen, der er tre, film, nyheder, der bliver delt på sociale medier om dagen, og så er der tre gaming-nyheder, så der er en balance imellem det. Men i hvert fald, mega fedt, at I skriver, mega fedt, at I debatterer, og hvis der kommer flere spørgsmål eller emner i løbet, mens vi optager, så tager vi det op. Og så ser vi, om det her er noget, der kan bruges fremadrettet, eller om det bliver for ufokuseret i forvejen, eller i forhold til en i forvejen ufokuseret podcast. Nu skal vi holde. Men som sagt, som vi også sagde til at starte med her, jeg tror ikke, vi har smurt os for tyndt ud. Fordi vi, som sagt, med alle nye initiativer, der har vi også taget nye mennesker ombord til at fordele opgaven. Så der er ikke noget, der har ændret sig i, hvor meget arbejde, der bliver lagt i gaming. Nej, tværtimod vil jeg sige. Altså, vi har aldrig anmeldt så mange titler som på spilfronten. Vi tager både store og små titler på spilsiden også. Altså, det synes, og det er vi en af de eneste... Vi er det eneste danske medie, tror jeg, der gør det. Altså, som både tager store og små. Så ja, helt sikkert. Ja. Men hey, nok gokkeri. Nu skal vi holde en pause, og så skal vi faktisk... Så kan vi måske gokke lidt i pausen, hvis man vil det. Hvis man lige kan nå det lynhurtigt, okay. Nikolaj. Okay. Lille opfordring. Og så er lige Microsoft Flight Simulator. Og så når vi er tilbage, så skal vi snakke om alle ugens nyheder. Vi skal blandt andet, Nikolaj, snakke om PlayStation 5 Pro. Som jo angiveligt kommer her til efteråret. Der er en masse specs på den konsol, der angiveligt er leaked. Der er også angiveligt et nyt Xbox Dev Kit, som er blevet godkendt i Europa, hvilket også er med til måske at bekræfte nogle af de her diskussioner og forudsigelser omkring og leaks for den til at skylde omkring en ny Xbox, som kommer her til efteråret. Ja. Der er mange ting. Alt det og meget mere, det skal vi snakke om lidt tilbage lige efter det her. Hvis du kan lide, hvad du hører, så hjælp os med at fortsætte vores arbejde. Og du kan blandt andet hjælpe os ved at gå ind på iTunes eller Spotify, give os nogle stjerner, gerne 5, og måske endda skrive en lille anmeldelse. Det hjælper os nemlig meget, meget mere, end du tror. Og noget, der også hjælper os, det er, hvis du går ind på vores Facebook-side, vores Instagram eller vores YouTube-kanal og følger dem. På forhånd, tusind tak for din støtte. Det er oprigtigt talt det, der gør, at vi bliver ved. Og nu tilbage til showet.
Ja, mine damer og herrer, så er vi tilbage igen, og nu skal vi til det. Vi skal til at snakke om alle ugens nyheder, og det har været, altså det generelt, de sidste par uger, og den her uge også, sådan, du ved, der har ikke været så mange store, crazy nyheder alligevel. Så den første nyhed, vi skal snakke om, er potentielt fuldstændig sindssyg. Og det er, at der har været et leak om den kommende PlayStation 5 Pro, altså med speksene hertil, altså hvilken indmad, der er i den her konsol. Det startede med at komme fra den her YouTube-kanal, der hedder Moore's Law is Dead, som vi før har omtalt her i podcasten, og det er jo vigtigt at understrege, at han er. Jeg tror, det er faktisk også, du skrev det meget fint i vores interne chat, Rasmus. Han er en mand med en rodet historik, lad os sige det sådan. Ja, du nikker, det kan man lytterne ikke se. Ja, du rodet, du nikker. Jo, han er ikke, han, lad os sige, han går ikke så kritisk til de folk, der giver ham oplysninger, og han gør nok ikke så meget for ligesom at eftertjekke det, han får at vide, eller sådan, hvad gør sådan, ja, lige lave det der minimum kontrol, og sådan noget, hvor han viderebringer kort sagt alt. Altså, du kan plante et rygte ved hos ham, hvis du har lyst, er ret sikker på. Han er ikke så god til at stå ved det, når han så bliver kaldt ud på det bagefter. Der var den op. Hold din fucking kæft. Ej, det er meget. Der hvor den her den bliver interessant, det er jo altså i forhold til, at Inside Gaming har været ude og bekræfte nogle af de her, hvad kan man sige, udtalelser, og Tom Henderson, som er en ret pålidelig liga, har været inde og ude at gøre det samme. Så jeg tror, at den her gang er der, om ikke andet, lidt mere, hvad kan man sige, der er lidt mere, hvad hedder det, rod på rygterne. Hvad hedder det? Hvis der er flere uafhængige kilder, der ligesom bekræfter det, og hvis andre journalister også hører det fra deres kilder, noget lignende, og kan corroborate det, så er det jo selvfølgelig, ja, præcis. Mere credible. Så, hvad hedder det? Kasper Pedersen har skrevet en artikel omkring det her inde på arkaden.dk, og han skriver, den opdaterede konsol er tidligere gået under kodenavnet Project Trinity, og kan sammenlignes med PlayStation's tidligere Pro-konsoller, der i forhold til Slim-varianten ikke fokuserer på og formindske størrelsen, men i stedet øge konsollens ydeevne. I dette tilfælde skulle der være tale om en ret markant forbedring, som vises i nedenstående oplysninger. Og så henviser han simpelthen til den her, sådan, ligesom det her nedslag, som Tom Henderson har lavet. Og der står der, Today's leak document also confirmed rendering 45% hurtigere end den nuværende PlayStation 5, 2-3 gange ray tracing. Hvad betyder 2-3 gange ray tracing? Hvad betyder det? Jeg tror, det er ray tracing performance. Ah, performance er okay. Konsollen har angiveligt 33,5 teraflops. Det er 3 gange så meget, altså det vil sige 3 gange så stærk som den nuværende. Altså når jeg sidder og hører noget som det her, så lyder det jo ikke bare som en pro, det lyder som en fucking, det lyder nærmest som PlayStation 6. Altså, fordi det er virkelig mange ekstra hestekræfter, den i bund og grund har, ikke? Altså på nuværende tidspunkt har den 10 eller sådan noget. Og jeg er med på, det er ikke alt, og der er også en, hvad hedder det, sådan ting, men jeg synes, det lyder ret vildt. Den næste, det er, at der er PSSR, PlayStation Spectral Super Resolution Upscaling. Så PSSR Upscaling / Anti-Aliasing. Aliasing. Solution. Og for dem, der ikke ved det, så er det, der fjerner savtakker sådan i kanten af figurer og sådan noget. Gør det hele sådan lidt blidere og lidt renere at se på. Ja. Så Super Resolution, det er det her, hvor du renderer billedet ved en lavere opløsning, og så bruger du AI til at skalere billedet op til en højere opløsning. Så det vil sige, at der er en mindre byrde på grafikkortet, fordi den skal ikke generere lige så mange pixels på den hardcore måde. Og så er der support for resolution altså der er support til op til 4K resolution. Der er custom 8K. Hvad siger du? Siger du ikke op til 8K, mener du? Altså, 8K. Og så er der custom 8K. Machine learning. Ja, det har vi ikke brug for. Custom machine learning architecture, det lyder som noget AI noget. Og så er der AI accelerator supporting 300 tops 8-bit. Jeg fatter ikke, hvad der står. Det lyder til at være en stærk konsol, okay? Vi prøver at reagere. Tops, det må være en ny. Er det sådan operations, terror operation? Jeg ved måske ikke. Hey. Terror operation, det ved jeg ikke. Whatever. Jeg vil ikke bruge det der til. Marketing. Lingo. Men, også, machine learning og AI. AI, så bliver det automatisk godt. Men jeg undrer mig virkelig over den der
den der, at de kalder det PlayStation Spectral Super Resolution Upscaling. Altså, er vi ikke enige om, det er AMD, der leverer hardware, custom hardware til, hvad hedder det, både PlayStation og Xbox, ikke også? Jo. Historisk set har gjort det. Jo. Og der er vist nogle rygter om, at Xbox kigger på nogle andre leverandører til deres næste generation, Intel og Nvidia osv. Intel tror jeg faktisk er det, vi snakker om på tidspunkt. Men det er jo ikke nogen grafikkort eller nogen CPU'er, du kan gå ud og købe på det almindelige forbrugermarked. Det er nogle løsninger, der er lavet specifikt til de her konsoller, ikke også? Men altså, hvis det er jo, så er det jo bare AMD's FSR. Hedder det ikke det? Jamen, jeg fatter ikke noget af det, I siger. Jeg vil gerne snakke sådan overordnet omkring det til gengæld, for jeg har sådan mange veje, man kan gå med den her samtale. Lad os nu tage udgangspunkt i, at det er det rigtigt, for det tror jeg, det er. Når der er flere uafhængige kilder, der går ind og siger det samme, så plejer der i hvert fald at være noget om snakken, ikke? Og så er vi meget enige om, at ham der, Moore's Law is Dead, er en... Hvad kan man sige, en mand, der ikke altid har ret. For du har ret, Nikolaj. Hans historik er, at han nogle gange er lidt for hurtig med at bære på kræfte, rygter og sådan nogle ting. Men jeg synes, det her det lyder vanvittigt. Jeg synes, det lyder vanvittigt af flere årsager i forhold til den her PlayStation 5 Pro. For det første, hvis den virkelig er så stærk, som de her rygter indikerer, så lyder det for det første til at være en... Altså næsten tæt på at være... en ny konsol. De har også internt kaldt det for den stærkeste konsol nogensinde. Men også lyder det også til at være en ret dyr konsol. Når jeg sidder og kigger på, hvad den her kommer til at koste, hvis jeg nu skal komme med et bud, så tror jeg, den kommer til at koste mellem $700 og $800. Og det vil sige, i Danmark, så skal vi ikke være overrasket, hvis den nu kommer til at koste omkring 7.000-8.000 kroner. Og inden I nu sidder og siger, nej Morten, det er ikke rigtigt, hvis jeg går ind på valutaomregneren, så er det faktisk kun 4.000 kroner. Ja, men der er det sådan, i Danmark, der har vi sådan en skat, der kommer på, et gebyr, eller hvad man skal kalde det. Det er derfor, at du heller ikke kan lave en direkte udregning fra $70. Ja, moms, ja. Hvad hedder det? Et tillæg. Og hvad hedder det? Så du, hvis du for eksempel tager $70, så tror jeg heller ikke, hvad er det så, 500 kroner eller et eller andet, ikke? Eller sådan noget, eller sådan noget den stil, 400. Så du skal lægge 25% til beløbet? Lige præcis. Det er derfor... Ja, han bor jo i Jylland, det er derfor, han ikke ved, hvad det hedder. Lige præcis. Vi er vant til at tingene er sort. Jeg betaler sgu af, mops. Vi kører over kontant. Nu tror jeg bare lige en 100-lap her i lommen, og så... Hvis jeg går ind, altså for eksempel og laver $400, som er det, som en Xbox og Series X og en PlayStation 5 stod til at koste, så var det jo også kun i gåsøjen til at starte med omkring 2-3.000 kroner, ikke? Og den koster altså 4-5, ikke? Også hvis du skal ud og købe din butik. Så jeg tror, at man skal forvente en konsol, der koster 7-8.000 kroner, hvis det her er rigtigt. Det synes jeg lyder dyrt, men ikke sådan... Altså, hvis Steam-dækken har vist noget, så er det jo, at der er jo et publikum, som gerne vil betale det her. Jeg tror ikke, det er et stort publikum, men der er et publikum. Og jeg har flere ting, jeg gerne vil sige i forhold til det her, men nu kan jeg så lige bolden tilbage til jer. Nikolaj, er det her et potentielt kæmpe win for PlayStation? Det er det, synes jeg. Mest taget betragtning. Nu ved vi jo ikke, hvornår Xbox kommer med deres modsvar. Der har jo været nogle leaks, eller nogle ting, der hentyder i det, noget af det materiale her, der er leaket fra retsagerne, at Xbox potentielt kunne have i deres strategi, at de vil leapfrogge PlayStation, altså simpelthen nå dem, slå dem til at udgive den næste generations konsol. Men der er det jo sådan, jeg vil bare lige sige noget til det. Ja. Fordi der er det jo sådan, der har vi jo faktisk igennem alle de her leaks og spekulationer og sådan ting, der har vi jo faktisk en meget information. For det første, også i forhold til den næste nyhed, vi skal snakke om, nemlig at der er det her Xbox Dev Kit, der er blevet godkendt over i Sydkorea, så det vi får fra Xbox her til efteråret, det er jo nok den her digitale Xbox Series X. Adorably all digital. Xbox Series Y, lad os kalde det. Men det problemet med den konsol, det er, at det er ikke en opgraderet konsol. Det vil sige, det er i bund og grund bare en Xbox Series X. Og der har du måske et problem, hvis du sidder og snakker om at leapfrog. Vi er jo altså gamere, der lever meget her og nu. Så hvis de kommer, altså det samme, vi har jo siddet og rost Xbox for at, hey man, så kommer de med en helt ny konsol, og den kommer de om 2 år, altså i stedet for til 2028, når PlayStation 6 angiveligt er sat til at komme, ikke?
så står man lidt det samme problem med, at det faktisk er PlayStation, der lige nu står til at leapfrogge Xbox. Netop. Fordi at deres Xbox, altså deres next-gen console, hvor de leapfrogger i gåsøjne, den kommer altså først i 2026, ifølge Rødstof. Ja. Tak, Morten. Yes. Super. Og i kraft af, at vi ved, at GTA 6 kommer til næste år, og ja, jeg ved godt, det er måske lidt vildt at fokusere på en enkelt spiltitel, men jeg tror, at GTA 6 kommer til at være den største spiludgivelse nogensinde. Og jeg tror bare det, at PlayStation på det tidspunkt ser ud til at stå med en stærkere konsol, altså den stærkeste konsol på markedet, det tror jeg potentielt kunne være et kæmpe win for PlayStation. Vi vender tilbage til GTA 6 lige om lidt. Jeg vil lige prøve at snakke, og hvis vi holder os på selve konsollen her. Rasmus, hvad tænker du så om det? Jeg synes, det her det er endnu et tegn på den krise, som PlayStation generelt er i. Vi snakker meget om konsolkrigen her i podcasten, og der bliver snakket meget om konsolkrigen generelt, og alle snakker om, at Sony de banker Xbox rigtig, rigtig tit. Men det, der ikke bliver snakket så meget om, det er, at det kan godt være, at Sony banker Xbox, PlayStation banker Xbox, og Sony banker Microsoft, men Sony er ikke ved at vinde. Det kører helvede til. Det sejler i det selskab. Og der er rigtig, rigtig mange indikationer på det. Vi kommer til at snakke om PSVR senere, så den vil jeg gemme. Vi hørte fra sidste regnskabsrapport, at toppet af PlayStation 5 har egentlig toppet nu, og vi er ikke mere end 4 år inde i konsollen. Vi sidder alle sidder og skriger på spil til den her platform. Sony studier kan ikke præstere, de er alle sammen fanget i sådan en moras, hvor det pludselig tager en hel konsolgeneration at udvikle et spil. Alle de problemer, PlayStation har, bliver ikke løst af kraftigere hardware. Der er ingen, der sidder med deres PlayStation 5 og siger, ej, den kan ikke det, som jeg gerne vil have. Det hjørne, som Sony har malet sig selv op i, skyldes kraftig hardware. Ikke? Altså, Spider-Man 2 kostede, hvad var det, $200-300 millioner eller sådan noget. Og rygterne ved, at det måske ikke engang har tjent sig selv ind, så fik det så fucking dyrt, har det spil været. Ikke? Ubisoft kaldte deres dumme Skull & Bones for quadruple A. Nej, det er Spider-Man 2, der faktisk i virkeligheden er quadruple A, fordi det spil er så hjernedødt dyrt, at det er svært at forstå. Og det, der driver det der afsindige udviklingsbudget, det er den grafiske standard, som de skal prøve at leve op til hele tiden, ikke? Og sådan være så meget i front med. Det er ikke en gave til Sonys udviklere og til deres interne studier, de nu får endnu flere hestekræfter at lege med. Det er en pistol på panden på dem, fordi nu skal de præstere endnu mere, og de har i forvejen svært ved at leve op til, og sådan ved at følge med og kunne pumpe spil ud i den tid, i den fart, som der reelt er brug for. Så hvis Sony vil til at lancere en kraftigere PlayStation 5, der koster 7-8.000 kroner, jeg spørger for det første, hvem fanden er publikum til den her? Altså, PlayStation går i forvejen ikke som varm brød. Den sælger langsommere end PlayStation 4. Altså, markant langsommere. Den gik godt i starten, men den går af helvede til nu, ikke? Eller, den går ikke af helvede til, men den går ikke særlig. Altså. Må jeg supplere til det, du siger? Fordi du er jo en meget begavet mand, Rasmus, og du sidder, altså jeg sidder faktisk sådan lidt, wow, du har jo fuldstændig ret i det, du siger. Sindssygt gode pointer. Noget af det, du siger med, at det går som varmt brød, det vil jeg bare lige bakke op om, fordi at nu nævnte du, hvad hedder deres udgiftsrapport, hvor det var, jeg tror faktisk, det var dig, der var inde og skrive i vores kommentarer, Rasmus, i manus, dengang vi snakkede om det, at på nuværende tidspunkt, så er det sådan med deres spil, at for hver 100 kroner, de sælger, så tjener de kun 6. Ja. Og derfor går det rigtig dårligt. Derfor vi har været ude i en kæmpe fyringsrunde lige nu. Det er derfor, at vi har haft formentlig undskyld, angiveligt derfor, Jim Ryan er blevet smidt på porten før tid, og ham her, Hiroki Totoki, han er kommet ind og være stedfortræder, og vi har været inde og give ham en ordentlig, han har været inde og give sådan flere af studierne en ordentlig reprimande. Han var særligt efter Bungie, som vi skal tale om senere også. Og det, der er interessant, det var, at de havde sat det her kæmpe store mål internt med at sælge 25 millioner PlayStation 5-konsoller. Det ville de nå sidste år. Men det nåede de faktisk ikke. Og det var på trods af, at de satte PlayStation 5 ned i pris og lavede alle mulige initiativer, der skulle hjælpe med at nå den her ambitiøse målsætning. Men du har ret. Altså, for lige at binde krølle på den, ikke? Bare for at understrege, det er ikke mere, det er ikke kraftigere hardware, der er efterspurgt lige nu. Ikke? Både PlayStation og Xbox bliver rundbarberet af Nintendo. Så er godt på vej til at have den bedst sælgende konsol nogensinde. De er sådan 14-15 millioner fra, eller sådan noget. Ikke? Og det gør de med hardware, der er 8 år gammelt, og da det tidspunkt, den udkom, var baseret på en 2 år gammel chip. Tegra-chippen, der driver Nintendo Switch, er fra 2015. Ikke? Og de lammesmadrer
alle andre i branchen. De er så ja, og der kan du jo faktisk se, at folk de sidder, giv mig nu en Switch 2 for helvede, så vi kan lidt mere. Ja. Og det er sådan, og der snakker vi om, altså den, de leaks og sådan rygter, der har været, det er sådan et Super Switch, som jeg godt, det synes jeg, den skal de kalde den Nintendo Super Switch, eller Super Nintendo Switch, whatever. Den kommer til at have hardware, der er nogen på niveau med PlayStation 4. Og det er rigeligt til dem åbenbart, ikke? Og det er også rigeligt til, at Bobby Kotick sagde, ja, det kan vi fandme godt gøre noget med, ikke? Altså, det er sådan, vi tager jeres teraflops og stikker dem op i røven. Altså, det er ikke der, jeres problemer. Hvis du når op, hvis du når op på mellem 7 og 8.000, så er du jo, altså, du kravler nærmere sådan en mid-range det gør gamer, PC, et eller andet. Og så vil jeg sige, så ryger argumentet for at købe sådan en. Sådan lige syd for 10.000, der kan du få en rigtig altså fornuftig gamer-PC. Ja. Jeg synes stadigvæk, vil jeg bare lige understrege, som kæmpe konsolfan herovre, jeg synes, der er en, hvad kan man sige, der er en let tilgængelighed, som er forbundet med det at have en konsol, som stadigvæk er argumentet. Men jeg synes, der er også for økosystemet. Men, også økosystemet selvfølgelig, men jeg synes, at du har fuldstændig ret, Morten, at der er jo, altså vi nærmer os nærmest altså sådan en PC, altså det her med, at man opgraderer hver fjerde år, ikke? Altså, det ved jeg sgu ikke, det, hvordan jeg har det med, for at være helt ærlig. I forhold til det, du siger, Rasmus, måske jeg afbryder dig, Morten, det vil bare lige komme med en point, inden du går videre til noget nyt. Og det er det her med, at de siger, eller rygterne går på, at den næste Super Nintendo Switch, at dens hardware bliver ligesom en PS, altså bliver på lige fod med PlayStation 4, ikke også? Og det kan godt lyde som et relativt stort spring fra der, hvor vi er nu, men man skal huske, at de håndholdte konsoller, der udkommer på nuværende tidspunkt, ikke også? Asus ROG Ally er nok den, der har mest juice bag sig, bare kun performance-wise, ikke også? Det er jo ligesom en low-range PC nærmest i de ting, de kan præstere, ikke også? Eller en moderne konsol som en Series X eller PlayStation 5. Altså i hvert fald mere i den størrelseorden. Men det er, ja. Så det er vildt, hvad, hvor meget de får ud af det med hardwaren. Men altså, lad os prøve at vende tilbage til dig, Morten. Hvad synes du egentlig om det her? Altså, hvad spiller du? Min indre gamer siger jo... ikke? Altså, den har kæft for det. Mere. Men så, når min indre Rasmus begynder at tale, ikke, så må jeg også begynde at sige... Igen, som jeg allerede sagde, prisen, det, så kommer vi, så kan vi så godt købe en ny PC. Altså, det vil jeg også rigtig gerne. Jeg synes også, det er vigtigt at huske, at vi nogle gange stiger os blind på FPS og alt muligt hejs, i stedet for at se, hvad har egentlig bund i virkeligheden. Hvis vi kigger på, jeg kan ikke huske, der var nogen, der lavede så smukke analyser af de forskellige konsol-leaps, der sker, når du gik fra den første Xbox til 360'eren osv. derudaf, og fra PlayStation 3 til PlayStation 4, så var der et godt hop i grafikken, hvor fra PS4 til PS5 og fra Xbox One til Series X, det er altså, jo, der er nogle ting, der bliver bedre, men det er jo ikke, det er ikke samme hop. Men vi skal... Så lige meget, hvor mange teraflops du popper i det lort der, så vil du ikke få noget helt sikkert. Vi bliver nødt til, som konsolforbrugere, nu siger jeg bare noget, jeg siger det, som ingen gider at erkende. Som konsolforbrugere, så bliver vi nødt til at acceptere, at vi altid kommer til at nå et punkt, ret hurtigt desværre, i vores konsolgeneration, hvor de der forventede mange frames per second, som vi gerne vil have og forventer af vores konsol, det kan ikke lade sig gøre, fordi at spillene bliver mere og mere ambitiøse hele tiden, og hardwaren bliver ret hurtigt uddateret. Så hvis du gerne vil have det der, hvad kan man sige, ekstremt, altså jeg vil kræve 120 frames per second til alle mine spil, men så skal du ud og bruge de der 20.000 kroner på en computer. Ja. Sådan er det skal bare. Du have en PC. Og det bliver vi nødt til at erkende. Vi kan ikke sidde og kritisere Starfield, Dragon's Dogma, eller hvad fuck, Final Fantasy 16, eller hvad der ellers er, for at være 30 frames per second, fordi det er meget ambitiøse spil, og det kan de ikke. Altså det kan ikke lade sig gøre. Så skal man sidde og spille som Rise of the Ronin, for eksempel, som jeg ikke vil udtale mig om, hvad jeg mener om, men som, altså, kører, du ved, stabilt framesmæssigt, i hvert fald i min oplevelse med spillet på PlayStation, men helt klart heller ikke visuelt er lige så flot som så mange andre spil. For at supplere Mortens point, rigtig god pointe. Morten VP's rigtig god pointe. What? Ja, undskyld, Morten. Det er meget forvirrende, der er to Mortener i podcasten i dag. Men det er da ikke forvirrende, det er da mig, der plejer at have de gode pointer. Hvad det? Siger du? For at supplere i forhold til det med grafik, altså det er rigtigt, det sidste, der kommer ikke flere af de der
generationsspring i grafikkvalitet mere. Altså herfra, der bliver det sådan små bitte forbedringer og millimeter fra for hver ny konsol, der kommer. Ja. Apropos Skull & Bones, som jeg nævnte før, ikke? Der er sekvenser i det spil. Altså det, og det er et objektivt, det er et ret flot spil, men du kan holde det op ved siden af Assassin's Creed Black Flag på PlayStation 4, og så er det i mange tilfælde flottere. Ja. Batman Arkham Knight er i mange tilfælde flottere end Suicide Squad Kills the Justice League. Et af de første spil, jeg spillede min Xbox Series S, det var Titanfall 2, det er fra konsolgenerationen før, og jeg sagde, det ser da pissegodt ud, det her. Ikke? Mm. Altså, de kæmpe store landvindingers tid, den er overstået. Ja. Så det er, altså, det er sgu begrænset, hvor meget mere visuel kvalitet, man kan hive ud af det kraftige hardware på nuværende tidspunkt. Jeg ved ikke. Ja. Jeg tror, der er to pointer mere. Indeni, så kan jeg også godt være bekymret for... Jeg tror også, mit Xbox-hjerte er lidt større end mit PlayStation-hjerte. Det vil jeg nok godt indrømme. Mm. Jeg kan godt være bekymret for, at de kan leapfrog dem med den her. Men samtidig så vil jeg også sige, prøv lige at se på, hvordan verden den hænger sammen lige nu. Prøv lige at se på, hvordan... Altså, vi kan jo ikke... Vi har katastrofer i 2020 og sådan. Nå, næste års ting, ja, så bliver det et stille år. Ej, så sker der et eller andet sindssygt, der driver priserne op og inflation og alt muligt lort. Det, altså, og søsæt noget, der koster så mange penge, der jeg tror simpelthen ikke, sådan som vores verden er lige pt, er der ikke et marked til det. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, det bliver så svært for folk at gå ud og finde penge til den her konsol, ja. Hvis den kommer til at koste så meget. Og jeg vil bare lige understrege det her, for nu nævnte jeg jo for eksempel, altså jeg sagde jo, at jeg tror, der er et marked for det her. Men jeg tror mere, at det her det bliver en branding-ting. Jeg tror, den her konsol bliver en branding-ting, frem for at det handler om, at det er en salgsmæssig ting. Noget, altså, når du sidder og snakker med den almene spiller, så lige nu så er det sådan, og man ved det eller ej, at det rigtige sted at spille i gåsøjne, det er på PlayStation, fordi PlayStation har det bedste spil. Det er sådan, du ved, det er den almene tankegang med mange forbrugere. Og jeg tror, hvis de kan have den stærkeste konsol, hvis, altså på papiret ude i butikkerne, men at PlayStation er det bedste sted at spille det, der er den bedste hardware. Hvis det også på en eller anden måde kan komme ind i folks bevidsthed, og lige om lidt, så skal vi snakke om GTA 6. Hvis de på en eller anden måde kan få kommunikeret ud, at det bedste sted at spille GTA 6, som bliver det største spil nogensinde, det er på en PlayStation. Jamen, så har de vundet. Men hvis man, altså, og det vender vi tilbage til lige om lidt. Og hvis man kigger på de konkrete salgstal, PlayStation og Sony har faktisk aldrig nogensinde meldt ud, hvor mange PlayStation 4 Pro-konsoller, der bliver solgt. Og det er angiveligt, fordi at så mange var der ikke, der blev solgt. Mm. Hvis vi nu sammenligner med andre produkter, som er i den her prisklasse, altså 7-8.000 kroner, så kunne man jo kigge på Steam-dækken, som jo er et hit udadtil i os, altså i spilindustrien. Det er sådan, hold da kæft, den har virkelig revolutioneret og skabt et nyt marked og alle mulige ting. Men hvis man kigger på de officielle tal, altså det man kender til, hvor mange Steam-dæks, der rent faktisk er solgt på verdensplan, så nu går jeg ind på Google, så har jeg søgt Steam-dæk sales. Og tilbage i, 2023, der har der været omkring, i 2022, der var der 1,6 millioner, der blev solgt. I 2023, der var man oppe på 3 millioner eksemplarer, der blev solgt. Så lad os være gavmild, og så siger vi op på 4 millioner solgte Steam Decks her i 24. Måske 5. Hvis der kun er 5 millioner solgte PlayStation 5 Pro-konsoller derude, så er det et fiasko. Så er det et flop, vil jeg bare lige sige. Jeg tror, der hvor det giver mening at lave en konsol som det her, det er, hvis man tænker markedsføringen med. Så giver det mening. Så giver det max mening. Men har der været særlig meget marketing i forhold til en PS4 Pro? Det synes jeg jo ikke. Nej, men... Altså, den har eksisteret, men du har ikke haft noget marketing. Nej, du ikke det er, for, det er for, du ved, inkarnerede fans. Altså, det er sådan noget som... Altså, det, fordi det, så vil jeg jo gerne udfordre dig lidt endelig. I... Hvis vi allerede sidder her og tænker, at den koster allerede næsten en gaming-computer, ikke? Jo. Personligt, her med inflation og alt det her skidt, så kan det da godt være, at jeg kan lide at spise marabu om fredagen. Mm. Men hvis jeg skal give 44 kroner for en plade marabu, så går der, altså så kan det godt være, at marabu det er det bedste og det fedeste, og det jeg synes, der er sjovt. Men der er fandme ingen tvivl om, når jeg står nede i supermarkedet og tænker, ej,
Det er smertegrænsen. Det vil jeg fandme ikke give for det. Og så sælger det bare. Og hvis man kigger på Xbox, så er der jo heller ikke nogen, så kan man se på alle de leaks, der var sidste år, den bedst sælgende Xbox-konsol, det var en Xbox Series S. Ja. Og det kan jeg fandme godt forstå. Altså igen, jeg er heldig at have, hvad hedder det, to Xbox Series X og en S, og det er min datter, der har S'en. Men når jeg skal ud, for eksempel hvis jeg skal til Samsø, hvor min mor bor, i en weekend, og jeg skal sidde og arbejde lidt, så tager jeg min datters Xbox Series S med. Jeg havde den også med på ferie, da vi var nede i Grækenland, og så sidder jeg og spiller på den. Og jeg bruger den ofte, hvis der er et spil, som jeg synes, hvor jeg sidder og spiller på Xbox for eksempel. Jeg vil gerne lige tjekke og se, hvordan den kører på en Xbox Series S. Rasmus, jeg ved, at du har en S også. Jeg vil bare lige sige, min oplevelse med Xbox Series S har været, det er fandme en god konsol. Det er fandme en god konsol. Okay. Altså sådan virkelig. Og jeg må nok... Jeg tror på, at i sidste ende, så er det billige produkt, der vinder. Jeg tror, når det er en PS5 Pro kommer, så tror jeg, at 8 ud af 10, eller 9 ud af 10, de vælger at købe en almindelig standard PlayStation 5. Fordi det er den billigste version. Men man kan bare ikke komme udenom, at selve marketingsdelen i det, ved at kunne sige, at det er det bedste sted at spille GTA 6, det er altså det mest hjernedøde vinderkort at have. Og hvis Xbox kommer ud med noget, der ikke er det nu her, samtidig med, at PlayStation 5 Pro kommer, jamen så er Xbox jo sådan udadtil taberen. Er I ikke enige i det, Nikolaj? Nej. Jamen, altså jeg er virkelig blevet flyttet lidt af Rasmus' pointe med hensyn til, hvad hedder det, det her med, at altså det ikke er, at hardware lige nu ikke er Sonys største problem. Altså, det er egentlig... Jeg anerkender, at der helt sikkert er en PR-vinding i at kunne sige, det her, vi har den stærkeste konsol. For der er stadigvæk et væsentligt segment, som også inkluderet måske, som bliver solgt af den PR. Ja, men må jeg lige sige noget? Jeg er bare lige for at udfordre Rasmus en lille smule på det, fordi nu sad du med dine flotte talegaver og mange års gaming journalist erfaringer og vandt os over lige før. Men nu råber jeg højt, hey, manden har ikke noget tøj på. Christen. Mortens løsning, når han hører et rigtig savlet argument, det er et godt og stærkt argument, så det er at råbe højere. Flere armbevægelser. Ja, nu skal I høre, alle år kigger I på mig. Jamen, det er sådan, man vinder en diskussion, altså det handler mere om selvtillid end har ret. Okay, men det var bare, du sagde her tidligere, at PlayStations problem, det var, at de ikke havde nogen spil. Du havde ikke nogen spil at spille på den platform. Det vil jeg gerne udfordre. Fordi hvis jeg sidder og kigger på 2024 nu, ikke, så er der kraftedeme med mange flere PlayStation-eksklusive titler, end der er på andre konsoller. Men nu tæller jeg bare højt her, bare indtil nu, i år på PlayStation. Der har vi haft Helldivers eksklusiv til PlayStation. Vi har haft Foam Stars eksklusiv til PlayStation. Og nu snakker jeg ikke kvalitet af produkter. Jeg nævner bare eksklusive titler. Helldivers 2, Foam Stars, Final Fantasy 7 Rebirth, Ghost of Tsushima kommer i morgen, når vi optager eller sådan noget. Og hvad hedder det? Eller ikke Ghost of Tsushima. Rise of the Ronin. Rise of Ronin, ja. Og så lige om lidt kommer Stellar Blade. Det er 5 store titler inden for det første kvartal. Jeg ved ikke, om jeg men det er eksklusivt, men det er jo ikke noget, der skal bruge power. I siger, at de mangler spil, ikke? Altså, det er Morten, det, der var argumentet. Morten, det har du også selv siddet, så du har siddet mange gange i den her podcast og skrevet, hvor er spillene henne, Sony? Ikke? Og Foam Stars synes jeg ikke, tror jeg ikke på, at kommer til at rykke nogen en skide. Så tag de fire andre. Så tag de fire andre. I den tid, der har Xbox eller Nintendo altså ikke leveret noget. Og hvis man sidder og kigger på de andre år, der har været, og jeg er den største Xbox-fan, der er herude her i det her rum, tror jeg. Hvad hedder det? Hvad? Ja, i rummet, du sidder selv for helvede. Det er klart. Men i den her podcast, og hvad hedder det, der må jeg bare sige, hvis man kigger på de andre år, der har været, siden at Xbox Series X og PlayStation 5 har været, der er ikke nogen tvivl om, at PlayStation er dem, der har haft flest spil. Altså, man kunne lige så godt kigge på Xbox og sige, hvor er spillene hen? Altså, det er du ikke enig i? Nej, altså... Det er noget mærkeligt noget. Jeg synes ikke, det er et spørgsmål om kvantitet. Og jeg synes ikke, den lineup, som Sony kommer med for PlayStation, er imponerende. Og jeg vil bare lige sige, jeg har glemt en titel. The Last of Us Part 2, det vil sige, det er 6 titler inden for et kvartal. Eksklusive titler. Jeg synes ikke, The Last of Us Part 2 tæller med i den her diskussion, fordi at det er... Hvad men du havde den heller ikke med originalt? Nej, men altså... Jeg synes ikke... Altså,
Stella Blay ligner i mine øjne noget værre lort, og jeg tror ikke, det kommer til at sælge særlig godt i Europa, og det taler op til et meget specifikt publikum, der er i forvejen, og den målgruppe er i forvejen serveret rigeligt med Final Fantasy. Det, jeg egentlig sidder her og brænder ind med morgen, det er, jeg faktisk gerne give, altså jeg tror, du har ret i det med GTA 6, at PlayStation 5 Pro er et forsøg på at fastslå PlayStation den bedste sted at spille GTA 6, når det kommer næste år. Fordi det bliver det største spil i mange, mange år. Og det var faktisk mig, der sagde det først. Ja. Okay, men jeg synes egentlig ikke, det er altså, argumentet manus, om, at Nikolaj. Det hele er en... At PlayStation Pro... Altså det understreger bare falliterklæringen i det her. At, jeg vil simpelthen til at presse tilbage på det, du siger, fordi altså igen, jeg er altså den første til at slå mod PlayStation, når det er retfærdigt. Jeg siger bare, i det her argument, der synes jeg faktisk ikke, at det er rigtigt. Jeg synes, man kan sige alt, hvad man vil om PlayStations forretningsstrategi, og der har jeg meget kritik at give og alt muligt, og deres grådighed og så videre. Men man kan sgu da ikke komme udenom, at hvis man kigger på konsollerne, så har der fandme været mange spil. Der har været mange eksklusive spil, og du startede med at sige, at PlayStation's største problem lige nu, det var, hvor er spillet? Der er ikke noget spil på dem. Det var din pointe. Mm. Og der siger jeg bare, jamen, hvis man kigger på det og sammenligner med konkurrenten Xbox, ja, så har der været det mange... Faktisk, jeg er glad for, at jeg lige fik lov til at tænke lidt, fordi det er jo på grund af fejl, Morten. Fordi det fucker lige meget, hvad Xbox laver i den her sammenhæng. Fordi målet for PlayStation er ikke at vinde over Xbox, det gør de allerede. Men PlayStation er ikke ved at vinde, er det, jeg siger. Og der er ikke nogen af de her spil, som du lige har nævnt, der sådan for alvor kommer til at... Altså der er ikke nogen, der vælter ud og kører en PlayStation 5 for at spille Stellar Blade. Det er der ikke. Nej. Der er ikke nogen, der vælter ud og kører en PlayStation 5 for at spille Rise of the Ronin. Det er ikke de her spil, der trækker salg. Og mange af de titler, du nævner, er jo deres tredje part, så det er heller ikke dem, der for alvor kommer til at smække... De er jo eksklusive, det er jo lige meget om, hvad det er, Det handler ikke om platform-eksklusivitet, det her. Det handler om at Sony skal tjene nogle penge, og det er de ikke særlig gode til. Og de fejlstyrer hele virksomheden, og har gjort det i lang tid. Jeg synes, det er to forskellige debatter, det her. Og det er en spændende debat, Rasmus, vil jeg bare lige sige. Jeg er enig med dig i, at hvis man sidder og kigger for eksempel Nintendo mod PlayStation, jamen, så er der ikke nogen tvivl om, at Nintendo smadrer dem. Du har fuldstændig ret. Men PlayStation ser ikke Nintendo som en konkurrent. Det tror jeg ikke, de gør. Jo. Hvis man sammenligner med for eksempel altså, Activision Blizzard-retssagen, så gør de ikke i hvert fald. Fordi de ser ikke noget problem i, at titlerne kommer derover. Jeg tror modsat for eksempel, hvis man kigger på en forbruger, så den samme forbruger kan godt finde på både at købe en Nintendo og en PlayStation, men den samme forbruger køber ikke nødvendigvis en PlayStation og en Xbox, hvis det giver mening, det jeg siger. Jamen, både og, men det er ikke helt rigtigt. En af de rigtig store tårne i skoene for PlayStation, det er, at de har tabt deres hjemmemarked. I Japan, der spiller man håndholdt, og der har de ikke noget at byde ind med, og ikke haft det længe, og det er derfor, der går rygter om en håndholdt PlayStation også her de kommende år, fordi de vil tilbage på det marked. Det er et af stederne, hvor der bliver de for alvor rundbarberet af Nintendo. Du har ret i det med Japan, men jeg tror stadigvæk, kan man ikke komme udenom, at hele verden er jo PlayStations marked, og så er de jo stadigvæk langt foran. Det kan godt være, som sagt, at Nintendo er altså kongen, det er også det bedste, altså mest profitable firma overhovedet i Japan lige nu, ikke? Nintendo. Så der er ikke nogen tvivl om det, men det går godt for PlayStation. PlayStation er et problem, og det er derfor, det er en todelt diskussion. For du har ret i alt det, du siger, Rasmus. Jeg synes bare, at du mudrer tingene en lille smule. Fordi jeg synes, at der, hvor problemet er, det er, som du siger, de kan ikke finde ud af at tjene penge. Det er deres akilleshæl er. De har et kæmpe problem, Sean Layden og, og mange af de her forskellige analytikere, som har spekuleret omkring PlayStation, vi kunne se det med Insomniac-leaket, det viser sort på hvidt. Deres spil er for dyre at producere. Du nævnte det selv i din kommentar, når det er, at du kun tjener 6 kroner per 100 kroner, du tjener, ikke også? Så er det en fucking dårlig forretning. Så, altså, det kan godt være, at det kører rundt og alle mulige ting, men det er du holder så meget fast i den der analogi der. Du har fundet ud af, hvordan procenter fungerer. Det er virkelig fantastisk. Nej, men det er også det er også væsentligt. Altså, det er ret vigtigt for forretningsforståelsen. Og det er sådan, noget, man ikke tænker over tit over, fordi man hører bare sådan nogle store tal. Ej, mange milliarder, så må det gå godt. Det er ikke nødvendigvis. Ja, men det er præcis. Men det vigtige her er jo profitmargen. Det er jo det man skal forstå. Men altså, der må være nogen, der er lige så dumme til matematik, som jeg er, og derfor synes jeg, det er et godt eksempel at bruge. Uanset hvad, så er det bare, det er jo deres problem er, og de bliver nødt til at regne det ud. De bliver nødt til at finde en måde at ændre de omkostninger. Jeg tror, de har lavet nogle gode deals. Altså, jeg tror, Rise of the Ronin, som
Jeg glæder mig til at se, hvad du får i anmeldelser, men jeg tror, det er for eksempel et spil, som kommer til at have et ret bredt publikum, altså, og som nok ikke har kostet særlig meget at lave. Det er også et second party studio, så du ved, det er ikke lige så risikabelt. Og så er det okay, ligesom med diverse filmproduktioner og sådan nogle ting, så er det okay, at der er 2-3 film, som er hjernedødt dyre at producere, og som nødvendigvis ikke, altså har meget svært ved også at tjene sig selv hjem. Men det er dem, der ligesom er the poster child på en eller anden måde. Og der er det godt at have The Last of Us Part 3, som sikkert kommer til at koste $300 millioner, ikke? Og det er okay, fordi det er ligesom PlayStation 5 Pro. Det betyder ikke så meget, at og igen, jeg laver gåseøjne her. Det betyder ikke helt så meget, at The Last of Us Part 2 kun har solgt 10 millioner eksemplarer. Fordi The Last of Us Part 2 er med til at sælge PlayStation som brand. Det er med til at sælge, hvad for en slags spil PlayStation laver. Det er med til at sælge illusionen om, at man får meget højere kvalitet på sin spil hos PlayStation, end man gør andre steder. Giver det mening? Ja. Men ikke det gjorde det jo engang, men det er der, vil sige, at det gør det ikke så meget mere. Hmm. Altså, jeg tror gerne, jeg vil... Det er den oplevelse, vi går og venter på og spejder efter. Ikke? Altså, altså, hvis vi kigger på, hvad der kom til PlayStation 3 og PlayStation 4, ikke? The Last of Us, ja. Uncharted, Jack and Daxter, jeg kan ikke huske, hvad fanden det der med ham der kan skyde med lyn, det hedder. Det er også Infamous, ja tak. Ikke? Horizon, så videre, God of War, alle de her store serier, der har ikke rigtig... Altså, der har været nogle cross-platform i slutningen af PlayStation 4-serien, eller generationen, som så også udkommer på PlayStation 5, ikke? Og ellers så går vi sådan og venter. Altså, de der... Men det er titlerne af den karakter, der har været med til at slå PlayStation fast i, som det, den fedeste konsol at have, de er svære at få øje på nu. Enig. Og det er derfor, det hele sådan halter. Mm-hmm. Men det gør det for industrien. Jeg synes bare, det er ikke et PlayStation-problem, det er et industriproblem, det der. Ja, det er jeg så ikke enig i. Fordi... Ja, jeg synes, det er et kæmpe problem for Xbox. Hvor er Xbox-spillene? Altså, helt sikkert, vi laver ikke... Øjeblik, Rasmus. Vi laver ikke andet end at sige, ah, næste år bliver god! Oh, det bliver godt på Xbox! Lige om lidt, så kommer spillene! Oh, ja! Åh, det er lige udskudt. Sure. Oh, næste år, fair nok. Altså, men er der nogle spiltitler, som vi ser frem til, og som... er på horisonten. Nå jo, men det er jo to forskellige strategier. Det er ikke også det er derfor jeg synes det er svært at, altså igen, jeg er det er jo relevant når man står og skal vælge mellem de to, altså ja, men okay, men igen, det er relevant for dig og mig, Nikolaj. Mm. Men for den almene forbruger, som ikke sidder og læser lige så mange gaming nyheder som vi to gør. Ja, og ved at der kommer alle de her spil på Xbox. Mm. Ja, jeg er jo enig. Jeg glæder mig til Xbox. Jeg er kæmpe Xbox fan. Mm. Jeg hæpper på Xbox. Men for forbrugeren, så er der en forventning til, hvilke spil, der kommer. Og når det er, at du her allerede inden for den her konsolgeneration, de sidste 3-4 år, Nikolaj, prøv lige at høre her. De sidste 4 år på PlayStation, ikke også? På PlayStation 5 her. Om du ved det eller ej, der har der været Spider-Man 2, der har været Miles Morales, det den måde, den åbner PlayStation 5 med. Der har været God of War Ragnarok. Der har været Horizon Forbidden West, der har været Gran Turismo, der har været alle de her spil, hvor du bare ikke kan nævne de samme blockbuster bangers over på Xbox-fløjen på samme måde. Ragnarok udkom i 18, Morten. Nej, Ragnarok, det var der, hvor den originale God of War udkom. Ragnarok udkom i 2022, det var PlayStation 5 spil. Ja. Men det er også altså, PlayStation 4, ikke? Ja, men det er ikke det, det handler om. Det handler om, hvad der er kommet her de sidste par år. Okay. Jeg ved godt, det er meget anekdotisk, men når jeg taler med mine venner, som ikke læser spilnyheder, som ejer en konsol, og som er lidt mere, falder lidt mere ind i den kategori, man kan kalde casual gamers, som ikke har en finger på pulsen på samme måde, så hører jeg fra flere af dem, at de kigger undrende på PlayStations katalog og siger, hvad er det, vi venter på lige nu? Men samtidig, de her mennesker, som altid har spillet PlayStation, ligesom jeg selv gjorde, som aldrig kiggede over på den anden side over hækken, for det var der ikke nogen grund til, for der var nok til at distrahere dem. De spørger ind til nu, okay, det her med Starfield og Elder Scrolls 6 kommer og alle de her ting her. Så ja, jeg er jo selvfølgelig enig i de ting, du siger, men jeg synes lige nu, du underminerer lidt, hvor stor en effekt det har, det her med, hvilke typer der er. Jeg synes, det er galt, Mathias, at vi ikke kan være enige omkring, at
PlayStation, de har den bedste branding, og man kan sige, hvad man vil om PlayStation, men når det kommer til spil... Vi snakker om fremtiden. Ja, PlayStation har... lige nu er på toppen jo. Og PlayStation har haft de bedste IP'er og så videre. Det har de stadig. Når vi kigger fremad... Okay, men lad mig svare på det så, og så skulle nok... Det er heller ikke alle mennesker, der æder Lapper Spider-Man rot i sig. Nej, men jeg gør ikke. Jeg kunne ikke lide Spider-Man. Nej. Hvad hedder det? Kæft. Jeg vil bare sige... Du har ret, men det er jo også en forretnings... hvad kan man sige? Altså en forretnings... Det er to forskellige forretningsstrategier for Xbox og PlayStation. Og med det så mener jeg, at Xbox har været ude bevidst og annoncerer alle de her titler. Alle de her mange titler, hvor sådan noget som Elder Scrolls 6... Jeg vil bare lige sige, det var ikke Xbox, der annoncerede Elder Scrolls 6, det var Bethesda selv, inden de blev købt. Men altså, det er jo titler, som først kommer i, hvad ved jeg... 28-27, ikke? Så de har annonceret en masse store titler, som ja, vi ved, de kommer, men der kan gå ret lang tid. Hvor det er, at modsat, så har PlayStation valgt en forretningsstrategi, hvor de holder kortene tættere til kroppen, og de annoncerer først, altså hvis man kigger på God of War Ragnarok, det var 4 måneder før God of War Ragnarok udkom, at vi havde en dato til, hvornår det udkom, og hvornår, og hvad hedder det, og en trailer for den sags skyld. Det samme med Spider-Man. Den første, hvad hedder det, dato og hvad hedder det, og trailer der kom til det spil, det kom et halvt år før spillet udkom. Det er to forskellige forretningsstrategier. Men jeg er enig. Jeg som analytiker, jeg som en der kigger på industrien, kan være helt enig med dig i. Hvor er spillene? Hvad fanden sker der på PlayStation? Hvad er de i gang i? Alt det der har jeg jo sagt mange gange før. Men jeg tror også den almindelige forbruger lægger mærke til det der. Så hvis forbrugeren lægger mærke til det, så er det fandme mærkeligt. Hvis forbrugeren lægger mærke til det, Nikolaj, så er det fandme mærkeligt, at Xbox ikke sælger bedre. For at vende tilbage til PlayStation 5 Pro specifikt, så kommer jeg til at tænke på noget, Phil Spencer sagde for nylig, der i den der officielle Xbox-podcast, de sendte ud for et par måneder siden, for at italesætte nogle af de rygter, der gik om manglende konsol-eksklusiv. Der sagde han jo på et tidspunkt, vi skal udvide forretningen. Det kan vi gøre på 2 måneder. Enten hiver vi nye kunder i butikken, eller også finder vi ud af en måde at få de eksisterende kunder til at bruge flere penge hos os på. PlayStation 5 Pro falder klokkeklart i den sidste kategori. Den skal ikke hive nye kunder ind. Hvis vi bare prøver at rydde lidt flere penge ud af de eksisterende kunder. Præcis. Og jeg tror ikke markedet for folk, der føler, at de har brug for 8K-opløsning i deres PlayStation 5-spil, er særlig stort. Det er jeg jo enig med dig i. Det har jeg jo lige sagt. Det var derfor, jeg nævnte Steam Deck's tal og sådan nogle ting. Jeg bare lige understrege. Og jeg tjekkede prisen på Steam Deck. Den standardmodellen koster omkring 4.000 danske kroner. Okay. Ja. Hvad hedder det? Summa smart med. Jeg er enig i alt det, jeg siger. Jeg er enig i, jeg tror heller ikke, at PlayStation 5 Pro kommer til at sælge særlig meget. Men nu tager jeg hul på den næste nyhed, som er GTA. Og det her, det er sådan, alt det, vi har siddet og snakket om, er i bund og grund ligegyldigt. Fordi det bedst sælgende spil overhovedet nogensinde er, så vidt jeg ved, GTA 5. Det kan godt være, der er en eller anden Mario-spil, der er sådan. Minecraft, eller hvad? Nej, GTA 5. Fair nok. GTA 5, ja. GTA 6 kommer til at sælge røven ud af bukserne. Ja. Og det er så vigtigt. Det er jo et spil, som kun kommer på konsol, mine damer og herrer. Det kommer på Xbox Series S, Xbox Series X og PlayStation 5. Det er de spil, det er de platform, den kommer på. Så det er her, hvor vi har debatteret rigtig meget, her konsolpriser og konsolsalg, har det stagneret og alle mulige ting. GTA 6 har rent faktisk muligheden for at springe hele den debat i luften. Fordi den har et kæmpestort PC-publikum, som sidder sultne og kigger på, fuck, jeg vil gerne spille den nye GTA, og kan ikke vente på, at det kommer til PC et år eller to efter, så derfor køber din konsol. Men hvad for en konsol køber de? Og det er her, hvor det er interessant, og vi har en nyhed med. Men i forhold til den almindelige forbruger, om den almindelige forbruger har penge til at punge ud for en PS5 Pro, det ved jeg jo ikke om... Nej, men vi snakker ikke om PlayStation 5 Pro lige nu, der sidder vi bare og snakker om, hvad kan de optics, hvor det er bedst at spille PlayStation. Det er da også super relevant. Det er da mere relevant for PlayStation 5 Pro'en. Hvad mener du? Undskyld. Hvor det er bedst at spille GTA. Ja. Hvad er det, du siger? Bare lige så vi ikke snakker forbi hinanden. Hvad er det, du siger, Nikolaj? Så måske bare læse artiklen op først. Men det kommer jo an på, om hvad der vejer tungest i sidste. Ja. Det kommer an på, om det er prisen på en PS5, eller
er det historien om hvor det er. Det er det, jeg mener. Det er det, jeg siger. Ja, det er jo historien, jeg snakker om. De optics er jo det argument, jeg bruger. Ikke? Altså, det er sådan, den kommunikation, du har ud af, hvor er det bedst at spille GTA 6? Hvis den, men tror du, den er stærk nok? Altså, det bliver jeg næsten ved min højre arm på. Altså, hvis det er det, folk skriver om, det er bare bedst at spille GTA 6. Nå, nu hopper jeg videre. Og hvad hedder det? Og så tager jeg den her analytiker. Undskyld, jeg afspurgte dig, Morten. Jeg tror faktisk ikke, vi er ret uenige om de mindre isolerede detaljer. Jeg tror, vi er enige om, at det har en effekt på optikken. Det har en effekt PR-mæssigt, at PlayStation kan pege på og sige, vi har den stærkeste konsol, du kan spille GTA på osv. Og jeg tror også, du er samtidig enig i, at prognosen ser bedre ud for Xbox i fremtiden, for dem, der følger med, end den gør for PlayStation med fremtidige titler. Ej, lad være med at rynke på. Jeg prøver at forstå dit spørgsmål. Ja, men der, hvor vi er uenige, det er, hvor stor en indflydelse det har jo, Morten. Det tror jeg, vi er uenige om. Jeg synes, altså, du har tingene sammen. Nej, det synes jeg ikke, jeg gør. Snakker du GTA i den her sammenhæng, eller hvad snakker du om specifikt? Jeg snakker GTA, men ja, det gør jeg også. Jeg snakker GTA, ja. Primært. Okay. Men også bare den fremtidige prognose. Jamen, for mig er det her to forskellige debatter, Nikolaj. Hvad for en platform er mest interessant at være på? Xbox. Helt sikkert. Jeg synes, Xbox er den platform, der er mest interessant, fordi at det er der, hvor der er allermest kreativ frihed for udvikleren. Det er der, hvor man rent faktisk tager chancer. Jeg synes, Game Pass er the absolute best deal in gaming. Det er der, hvor man bliver eksponeret og får adgang til en masse fantastiske produkter, både nye, højaktuelle day one titler, men også små indie titler, som man måske har overset. Man har kæmpe bagkatalog. Jeg synes, at de spil, de eksklusive spil, som er i horisonten, er mega interessante. Indiana Jones er mest ventede spil i år. Mm-hmm. Men det er en del af det. Nu sidder vi og snakker om, hvis man tager GTA med ind i den samtale. Mm-hmm. Hvis du spørger mig, ikke også, som ved, jeg kommer til at have en PlayStation Pro, ikke? Mm. Det kommer jeg til at have. Hvor spiller jeg GTA? Så spiller jeg sgu nok på GTA eller på PlayStation 5 Pro. Og sådan tror jeg mange har det. Og hvis den historie der, fordi jamen, hvis det er bedre, hvis jeg kan spille det i 60 frames per second på en, hvad hedder det, på en PS5 Pro og kun 30 på en Xbox, og det er jo det, vi er, ikke? Altså, ja, men der er jo også det her med penge, altså, som også har en indflydelse. Jamen, det er jo ikke alle, der men, har men Nikolaj, du bliver nødt til at forstå altså marketingshistorien, som kommer ud. Altså, det er jo ja, men det der uenigheden ligger i, det er, hvor stor en indflydelse den har på salget af PlayStation 5 Pro og stop. Okay. Prøv at høre, Nikolaj. Du snakker meget specifikt omkring salget om PlayStation 5 Pro er fucking ligegyldig. Jeg snakker om the optics, for jeg tror ikke det har sagt mange optikken gange. Optikken i hvad? I hvilken sammenhæng? Hvor det er bedst at spille? Historien. Hvor det er bedst at spille? Hvor det er bedst at spille? Xbox versus PlayStation versus Nintendo, whatever. Nej, men nej, i GTA 6 sammenhæng, hvor det er bedst at spille GTA 6? Okay. Nej, det er ikke ligegyldigt. Nej, jeg siger ikke, det er ligegyldigt, men jeg siger, det er jo, selvfølgelig er det på en PlayStation 5 Pro, men... Nej, men det... Må jeg bryde ind her engang? Nej, må jeg... Ja, det må du gerne, Rasmus. Jeg ved ikke... Nikolaj snakker, har bare snakket sig selv i cirkler, så han ved ikke engang selv, hvad han snakker om efterhånden. Jeg ved ikke, hvad der foregår længere. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Okay. Red os, Rasmus. Nej, jeg tror faktisk, Morten bliver aldrig færdig med sit oplæg til den her nyhed. Nej. Nej. Det er også derfor, at lad os tage nyheden først. Okay, jeg har behov for at få det her ud af mit system. Så kom. PlayStation 5 Pro kommer ikke til at sælge specielt godt. Men PlayStation 5 Pro er ligegyldigt. Fordi PlayStation 5 Pro hjælper reklamen om, at det er bedst at spille på PlayStation. At det er bedst at spille GTA på PlayStation. Ikke PlayStation 5 Pro på PlayStation. Og det er derfor, det er så værdifuldt, hvis de har den stærkeste hardware. Hvis folk som mig og andre indflydelsesrige personer i spilindustrien, altså kommentatorer osv., som sidder og fortæller om, jeg sidder og spiller det her. Hvis de sidder og snakker om PlayStation hele tiden, så har det en kæmpe betydning. Og selvfølgelig har det det. Det kan vi jo se på de salgstal, der allerede er nu ude i verden. På trods af, at Xbox er i min optik mere interessant. Nu tager jeg fat i analytikeren. Det er en fyr, der hedder Matt Piscatella, som i et interview, han er industrianalytiker, og har lavet et interview med Bloomberg. Og her beskriver han blandt andet den usikre spilindustri, altså en usikker branche, og siger ligesom, at derfor er GTA 6 ekstremt vigtig. Og han siger følgende.
The uncertainty level this year is probably the highest I can recall, with the uncertainty of what's going on get us to the finish line, because we don't have those big games announced that we know. When people are saying our slate's going to be light this year, that's not something that usually happens. We're going to get a renewed batch of interest with GTA 6 in particular. There's probably never been a more important thing to ever release in the industry, so no pressure. Så det han ligesom snakker om her, det er jo ligesom den her kæmpe, altså vigtigheden af GTA 6, den betydning det spil potentielt har for industrien, ikke bare for spillet i sig selv og Rockstar, de skal nok klare sig, men på den betydning det har på at få salget af konsoller til at vokse, få en fornyet interesse i spilindustrien. Der er sådan, det er jo en butterfly-effekt. Lidt ala, du ved, historien om, hvor det bedste at spille hen. Det kan have en butterfly-effekt på PlayStation's salg, hvis det giver mening. Ikke? Altså, eller omvendt, hvis Xbox får lavet en eller anden fuld, hvis de, hvad jeg synes, de bør gøre, betaler et milliardbeløb for at få en eksklusiv reklamerettighed for GTA 6. Så i starten af hver eneste fucking reklamevideo for GTA 6, så er der et Play It on Xbox. Mm. Hvis de kan få det ind, hvis de betaler, det bør de gøre. Mm. PlayStation bør også gøre det. Ja, men nogen PlayStation bør gøre det. PlayStation er sikkert bare ikke råd. Nej, lige præcis. Mm. Men Xbox bør gøre det. Hvis de kan gøre det, så hey, så kommer det til at være pissegode dage for Xbox. Mm. Nå, vi reagerer. Rasmus? Ja. Det sjove er, den her nyhed, det handler jo egentlig... Det, han siger, er jo grundlæggende, at 2024 ligner lidt lortår på branchen, hvor der ikke rigtig er noget stort på beding, og så alle går og håber på, at nu kommer GTA 5 og redder os, eller GTA 6 kommer og redder os alle sammen næste år, går 2025 til et godt år, fordi 2024 ser godt nok sløjt ud, og der er ikke nogen, der har noget på tallerkenen sådan rigtigt. Og det har han sådan set ret i. Det er jeg ikke enig i, men helt sikkert. En ting, vi skal huske på i forhold til de der massive salgstal, som GTA 5 har lavet. Og det er det næstbedst sælgende spil nogensinde. Minecraft er stadig nummer 1. Det okay. Linkede Nikolaj lige i chatten her tidligere. Men det næstbedst sælgende spil nogensinde. Vi skal huske på, det er over 3 konsolgenerationer. Det var både Xbox 360, PlayStation 3, så var det PS4, Xbox One, og så sælger det sikkert også her på de nye. Ikke? Og så er der, PC oven i det, hvor det også er en evergreen, fordi at... Ja, der skal du engang... Ja. Altså PlayStation, vi kommer ikke til at se GTA 6 sælge 100 millioner eksemplarer eller sådan noget vanvittigt næste år. Men det er helt sikkert et spil, der flytter konsoller og får folk til at hive pungen op i lommen for at købe sig en konsol. I den kontekst, der kan det godt være, at det giver Xbox Series S et boost. Fordi det kan godt være, at PlayStation 6 Pro måske er det bedste sted at spille GTA 6, men Xbox Series S er det billigste sted at spille GTA 6. Hvis du ikke har en konsol i forvejen, så er det måske også der, du kigger hen. Så det gør, altså det, jeg tror, forventningen til GTA 6 er lidt, at det kommer til at gavne branchen som helhed, uanset hvad farve din konsol har. Og jeg vil gerne bakke dig lidt op i det med Xbox Series S, for det er jo en konsol, som måske har din mormor råd til at give dig den i julegave. Ikke også? Altså, fordi det er den billigste måde at give dit barn både Call of Duty, men også, hvad kan man sige, GTA på. Jeg er fandme spændt på, hvad det gør, fordi jeg tror på, at den diskurs, der kan komme omkring platformene via det her spil, alt efter hvor stærk PlayStation 5 Pro nogle gange er, men jeg tror, den kan blive fucking sindssyg. Jeg tror, den kan blive giftig. Og vi har allerede nogle ret giftige fanbaser. Altså, jeg er virkelig indifferent. Altså oprigtigt, jeg synes Xbox er mest interessant. Jeg elsker at spille på Xbox og så videre der. Jeg er fuldstændig glad. Jeg elsker også min PlayStation. Jeg lige sad og forsvaret dem i fucking 50 minutter overfor, hvad hedder det, de her grønne svin. Jeg synes det er vildt spændende. Hvad synes du, Morten? Jamen, altså jeg hænger mig også lidt i noget af det, der står i, at vi har også... året er stadigvæk frisk lidt, og du har haft 2 kæmpe overraskelser i Palworld og Helldivers. Så, altså... Det kan også godt være, at man lige nu sidder og siger, puha, det er godt nok svært at spotte succeserne for i år. Men du kan...
2-3 mere af dem, ikke? Altså, præcis. Så er du fandme langt. Eller lad mig hoppe direkte ind der. Det var derfor, jeg sagde før, at jeg er fucking uenig i, at det her år ser kedeligt ud. Jeg synes, det her år har potentiale til at blive mindst lige så vildt som, som sidste år. Jeg vil bare lige sige, sidste år, der var der en masse bangers. Der var Zelda Tears of the Kingdom, Resident Evil 4, Starfield i min optik, Baldur's Gate 6 i andres optik, eller 3 i andres optik, Spider-Man 2, Alan Wake 2 osv. Der. Mange af de her titler, de kom altså i den sidste halvdel af året. Og ja, allerede nu har vi haft Palworlds, vi har haft Helldivers 2, vi har haft Final Fantasy 7 Remake. Lige om lidt så har vi spændende titler i min optik, som... Hvordan går det med Rise of the Ronin? Hvordan går det med, sådan noget som... Hvad fuck ved jeg? Star Wars Outlaws, som kommer lige om lidt. Indiana Jones, Hellblade 2, Avowed, alle de her titler. Jeg synes, der er sindssygt mange. Og da året startede sidste år, så var der ingen, inklusiv os, Nikolaj, der havde tænkt... Vi havde overhovedet ikke tænkt en tanke omkring Baldur's Gate 3 eller Alan Wake 2. Eller Alan Wake 2, ja. Præcis. Ja. Altså, eller Resident Evil 4, for den sags skyld. Alle de vilde titler, som vi snakkede om i slutningen af året, dem kendte vi ikke til. Så jeg synes lige præcis, det er alt for hurtigt at sige, at det her det bliver et kedeligt eller uinteressant år sammenlignet med sidste. Jeg synes, jeg synes også, at der er forskel på at være kedeligt, og at man altid skal track, hvor mange ting man sælger og alt det der. Fordi det bliver bare sådan noget corporate bullshit, jeg ikke kan klare i mit hoved. Det bliver bare ligesom at høre Jakob Kjeldberg, der står og råber, jo, skal det blive endnu vildere? Altså, du kan ikke altid vækste, du kan ikke altid gøre det her, du kan ikke forvente, at det er altid lige så voldsomt som sidste år, eller, altså, det kan du bare ikke. Og enig, og... Når jeg siger det, det er heller ikke mig, der fælder dom over spilåret 2024, det er noget, som branchen og analytikerne selv siger, det er noget, som publisherhusene på mange måder også selv siger, ikke? Altså, bare se, hvor mange spil Sony har aflyst i år, og sagt, sådan projekter, de har nedlagt, og så videre, ikke? Altså, der er en usikkerhed i branchen sådan generelt, og det er den her historie mest af alt handler om. Ja, og jeg tror, at hvis man kigger på, hvad Phil Spencer han sagde i det her, i den her Xbox-podcast, så var det jo ligesom, det der var problemet sidste år, det var jo ikke, altså det var et rigtig godt spilår, tror jeg, han sagde noget af den stil, men det var et rigtig godt spilår, men hvis man kigger på, hvor mange eksemplarer af konsoller, der blev solgt, og hvor meget, altså så var det samme. Det flyttede sig ikke rigtigt. Der kom ikke flere nye kunder i butikken, eller hvad man skal sige. Og det er der, for at vende tilbage til GTA, det er der, hvor GTA kan ryste hele posen potentielt, og gøre den meget, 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 meget interessant. Altså, fordi den kan få folk til at købe en konsol. Den kan få nye kunder i butikken. Den kan øge væksten. Ja. Ja. Nå ja, generelt ja. Ja, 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 ja. For alle parter. Ja, præcis. Godt. Skal vi gå videre? Fedt. Undtagen Nintendo. Nintendo skal nok klare sig. De har slet ikke brug for en GTA 6. Nintendo vinder. Nintendo giver alle andre baghjul. Nintendo smadrer derud af. Nintendo kommer selv næste år altså at have i min optik det ultimative vinderkort. Men det er sådan sjovt, ikke også? Fordi når vi sidder og snakker omkring, vi snakker om de store, du ved, de sexede titler. Nintendo er ikke sexet, men Nintendo er bare sådan en, der helt uden at blive opdaget, så er den bare glædet igennem to konsolgenerationer nu, ikke også? Uden at blive opdaget af os? Nej, men altså, i den store sådan, diskurs omkring industrien og sådan ting, så snakker folk sjældent om Nintendo, ikke? Jeg tror, de har det store vinderkort med Switch, Super Switch 2, eller hvad det hedder. Det kan være, at 24 bliver året, hvor jeg skal prøve Tears of the Kingdom igen, og måske spille det mere end... par timer. Det håber jeg ikke, fordi der er så mange andre titler, du burde spille. Altså, allerede Nicolai, jeg respekterer ikke din mening omkring open world spil eller særlig meget andet, indtil du har gennemført Tears of the Kingdom. Det vil jeg bare sige. Okay, næste nyhed. Sony stopper midlertidigt produktionen af PSVR 2. Mark Elsberg, han skriver ind på arkaden på. Salget af PlayStation VR 2 headset er gået helt i stå, og derfor stopper Sony nu midlertidigt produktionen. Sony PlayStation har angiveligt stoppet produktionen af deres PSVR 2 headset til PlayStation 5, i hvert fald midlertidigt. Det skriver den amerikanske tech-magasin Bloomberg. Og med god grund, for ifølge analyseinstituttet IDC har salget af det 5.000 kroner dyre headset været i konstant tilbagegang siden lanceringen i 2023. Det kunne måske skyldes en generel tilbagegang for VR-headsets, men i samme periode er det eksempelvis lykkedes Meta at øge produktionen af deres Quest-headset. Ifølge IDC forventes det da også, at markedet for VR-headset vil vokse
med 31,5% frem til 2028. Rasmus, hvad tænker du om det her? Ja, det er jo sådan meget godt i tråd med hvor meget jeg har rantet om, hvor dårlig PlayStation, eller hvor dårlig Sony er til at køre deres PlayStation-forretning i øjeblikket. Ikke? Altså PS2 VR har været et lorteprodukt fra starten. Altså de har ikke vidst, hvad fanden de skulle med den. De kom for sent til markedet, og de har ikke selv givet den støtte, som de skulle have, og de har prissat den alt for højt. Det er fuldstændig latterligt at have en peripheral til en konsol, der koster det samme som konsol selv. Det er der ikke nogen, der gider betale andet end sådan nogle enkelte få valer, der i forvejen har for mange penge, end hvad godt er. Det er ikke et produkt til den almindelige forbruger, og de har ikke sådan... Generelt synes jeg, at markedet efterhånden har talt, og kunden har altid ret, og VR er ikke en særlig stor ting. Altså det er 10 år siden de første Oculus Rift headset kom ud nu, og det er en fed, det er en fed teknologi. Den er altid imponerende, når man prøver den. Der er bare ikke særlig i den. Det er ikke noget, det er jo faktisk det, som Mark han siger. Mark han skriver jo i sin artikel, at Quest lige præcis er øget, og der er en forventet fremgang på 31,5% på VR headsets generelt. Ja. Så det er bare fejlet for PlayStation. Ja, men... Og der må hvis jeg må byde ind og sige, hvorfor jeg tror, det er fejlet. Det var lidt den pointe, du havde tidligere, Rasmus, med de manglende spil og alle de her ting. Den synes jeg kan overføres en til en til det her. Fordi PSVR 2, synes jeg, det ligger lige her ved siden af mig, jeg brugte det én gang. Og det har jeg, fordi der er ikke noget fucking, jeg gider at spille på det. Der er ikke noget, jeg har interesse i. PlayStation har jo ikke sat gang i noget. Du ved, der skal jo være en grund til at købe det. Der skal være spil, og der er spil, men ikke, du ved, ikke de her eksklusive must-play titles. Hvorfor har de ikke givet en kæmpe pengesæk til fucking Valve, og så de kan få Alex, Half-Life Alex derpå, ikke? Altså, så havde jeg tænkt med det samme, ikke? Der mangler en grund til at spille det, og de har fuldstændig forladt det. Det er som om PlayStation generelt har så travlt med at producere produkter, altså hardware-produkter, men med det samme mister interessen for dem. Sådan føles det. Og den eneste grund til, at jeg tror på PS5 Pro, vil jeg gerne understrege. Det er udelukkende, fordi det kan bruges som en marketingsboost til GTA. Jeg tror ikke på PS5 Pro. Jeg synes, det er en dum idé. Jeg tror ikke, det kan betale sig alligevel. Jeg tror sgu ikke, det kan. hvad tror du ikke? Jeg tror bare ikke, der er så stor vinding i det, altså PR-mæssigt til, at det kan betale sig at lave den PS5 Pro. Altså, givet hvor lidt den sandsynligvis kommer til at sælge. Altså, det tror jeg simpelthen ikke, at det kan. Jeg synes, det er mærkeligt, du er så fixeret på det der med, at altså det der PR-vinding der med GTA 6, ja, som jeg var til lige for et øjeblik siden, men altså Rasmus, har virkelig flyttet mig på den der også. Altså. Jeg fatter ikke, at du har den holdning. Jamen, de to. Ja, hvad hedder det? Altså, ja, okay, fatter. Det overrasker mig det der med, at IDC forventer en 31% vækst inden for VR-markedet næste år, fordi jeg kan ikke, og det overrasker mig, at Meta har solgt over 2 millioner Meta Quest headsets det sidste år, fordi jeg aner ikke, om fanden der køber dem. Nej. Jeg ved ikke, om det er den der Metaverse dele, der stadigvæk trækker spor, eller fanden der foregår, fordi jeg kender ikke nogen mennesker. Nikolaj, alle bruger da Metaverse og Quest og alt muligt. Det er en kæmpe succes. I hvert fald været 2 millioner. Apple Vision Pro. Bravende succes også. Hvad er det, Nicolai, koster? Er det 30.000 kroner eller sådan noget? Det er så latterligt. Ja. Prøv, jeg interesserer mig så lidt for VR, på trods af, at min største interesse er et spil, som virkelig vil drage ekstremt stor nytte af VR-briller, ikke også? Alligevel så interesserer det mig ikke den mindste smule. Nicolai, må jeg... Det er simpelthen for dyrt, det er for høj entry point, det er ubehageligt og nederen at have på. Altså, det, jeg tror simpelthen ikke... Nikolaj, tror du på, hvad hedder det, altså sådan FIFA og Call of Duty for eksempel også, tror du på, at sådan nogle, du ved, enkeltstående titler kan være med til at sælge én konsol? Ja, det tror jeg godt, det kan. Okay. Hvorfor tror du så ikke, at GTA 6 i det her tilfælde... Ej, nu holder jeg kraftet med op. Okay, nå, hey! Jeg siger ikke, har nogen effekt. Der hvor vi er uenige, det er hvor stor effekt det har, fordi du får det til at lyde som om, at det bliver altså PlayStation kommer til at leapfrogge Xbox i salg af konsoller, og med et så fordufter alle deres udfordringer, fordi de har en PS5 Pro på markedet til
til de, altså til alle de, altså til den største del af segmentet, ikke bare dem der taler om gaming og læser gaming nyheder og har en masse penge, men til alle sammen. De kommer ud, alle skal ud, og alle går fra hus og hjem for at købe en PlayStation Pro, så de kan spille GTA på i den højeste opløsning. Det er jo, nu gør de ej. Det er jo på altså, ingen måde. Det er jo på ingen måde det jeg har sagt. Nå, okay. Jeg satte det måske lidt på en spids. Du ved, ikke bare sat på spids, altså det er jo sådan fuldstændig fejltolket ud, det jeg siger. Jeg har jo sagt, altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kunne have sagt, jeg tror ikke på, at PS5 Pro kommer til at sælge særlig mange eksemplarer. Nej. Nej, men alligevel bare det, så sidder du og siger noget med en historie. Ja, det er, den er der. Bare det, den er der, så gør det bare automatisk, interessen for PlayStation, den boomer simpelthen helt vildt. Ja, det tror jeg på. Jeg tror, så meget, at det flytter også den del af segmentet, der rent faktisk påvirker tallene på bundlinjen, som er største del, som Nicolai, ikke det er fordi, læser. Altså, Nicolai, ja. Det er fordi, i forvejen, der har du altså en... Du kan jo også spille det på en Series S. Altså, det men Nicolai, du bliver nødt til at acceptere, at Xbox Series, både X og S, ikke sælger særlig godt. Det vil du har selv lige sagt, at Series S så har solgt rigtig godt. Ja, men du skulle da ikke sammenligne med PlayStation. Ikke på samme måde med PlayStation, men det er fordi PlayStation har et større forspring. Ja, men Nicolai, det største segment, de har ikke penge til en PlayStation 5. Jamen det er ligegyldigt. Men de har penge til en Series S. Nicolai, okay, er det mig der er helt ude at skide? Ja, det er dig der er helt ude at skide. Ja, du er helt ude. I kører bare i cirkler. Vi kører i cirkler. Er det den samme ting I diskuterer en gang? Nej, okay, men det er ligeglad med. Altså er det mig der er ude at skide eller Morten der er ude at skide? Bliver det sådan en form for øvrigt nu? Disken. Kom med det. I skal sige, hvem holder I med her? Ja, jeg er ærligt talt holdt op med at høre. Jeg holder med Rasmus. Hver gang I begynder på den der snak nu, så lukker jeg bare. Jeg tror bare, du ved, ligesom når man diskuterer med nogen, så er det sådan, at der er en rød tråd, og den røde tråd, eller den gyldne tråd, den ligger i midten. Jeg tror ikke, der er nogen af jer, der har ret. Det provokerer mig endnu mere. Det provokerer mig også. Nej, der kan vi være enige trods alt. Ej, men jeg tror lytterne sidder og tænker, at du... Okay, men så... Ja. Nej, vi har snakket om det. Hvad hedder det? Hvis man sidder derude og ikke... Så skriv ind. Jeg forstår bare ikke, hvad du prøver at sige med det så, Morten. Jeg forstår virkelig ikke, hvad det er, du... Nej, det gør jeg heller ikke. Men så holder du med Nicolai, Morten. Din... Nå, men ikke helt. Jeg tror, jeg er der, hvor jeg ikke forstår, hvad det er, du prøver at sige med det. Er det rigtigt? Er jeg så dårlig til at formulere mig? Snakker du alene? Nej, jeg er træt af at snakke om det. Vi gik videre fra den der nyhed for et kvarter siden. Vi skal videre i programmet. Vi cykler bag alligevel. Nicolai, han sidder bare og håber på, at der er nogen, der kommer ind nu og siger, jeg skal føde. Jeg ved hvad, jeg forudsiger det nu. Kom og red mig fra jer. Jeg forudsiger nu, at den første artikel, Morten Urup, han læser, hvor der står, you can play GTA 6 on the most powerful console, så kommer han til at, jeg sagde det jo. Den positive PR, diskursen, den er allerede sat. Alle snakker om det. Hvad sagde jeg? Nicolai, der hvor der er den her, der bliver en skævvridning, det er fordi du ikke gider at acceptere ud fra den her altså samtale, at Xbox-konsollen altså sælger markant mindre end PlayStation. Altså halvt så mange konsoller er der ude i verden. Okay, ja. Altså, det vil sige, de er dobbelt så mange PlayStation 5, ikke? Mm. Og når det så er, at du i forvejen har den her snak om, at når du spiller konsol, så er det bedst at spille på PlayStation. Hvis du så oven i det får en GTA, og at det bedste sted at spille GTA er på en PlayStation. Og jeg snakker ikke pro, jeg snakker bare på, altså på en PlayStation. Men det er ikke generelt bedst at spille på en PlayStation. Det er bedst at spille på en PlayStation 5 Pro, som koster 7.000. Jeg tror, det er Nicolai, han rammer imod hver eneste gang, Morten. Det er fordi, jeg tror egentlig, ligesom du siger, at vi alle sammen er enige. Ja, problemet er, at den her dialog, den opstår ud af, at vi snakkede om PS, jamen, jeg, PS5 jeg Pro. Ikke, mange, så når du sidder og argumenterer det, du gør, så lyder det, som om du taler for, hvorfor at alle render ud og køber en PS Pro. Og så sidder vi alle sammen og siger, det er jo ikke sådan, det er. Hvordan kan I høre det, som om, at jeg siger, at alle løber ud og køber det, når jeg gentagne gange siger, jeg tror ikke... En PlayStation 5 Pro. Hvad er det så, der sker? Hvad er pointen? Pointen er jo for helvede, at det styrker PlayStations brand, og det styrker salget af en PlayStation. Ja, så kan det godt være, det sælger en masse PlayStation 5 og bare normale så. Jamen, fuck det. Det er ligegyldigt. Ja, det er jo det der med, at det styrker PlayStation. Hvorfor det er ikke ligegyldigt? Jo, det snakker du så alene. Du snakker helt isoleret bare om diskursen lige i medierne, hørt, der kører, som en brøkdel af gamerne alligevel læser. Rasmus er ligegyldigt ret, Nicolai. Nu skal I høre her. Tak.
Ja. Den tidligere PlayStation-chef Sean Layden har været ude at sige, at alt den konsolidering, vi ser i... Vi skal vide fucking videre, hvad du skrev ud. Det er ikke manglende evne, det er det er ikke manglende lyst. Det er ikke, fordi jeg ikke vil forstå de argumenter. Det er manglende evne. Jeg forstår ikke, hvad det er, du prøver at sige med det her. Det taber alle lytterne. Det er lige meget. Alle lytterne sidder lige nu. Rasmus, tag den. Nu bliver vi nødt til at slå... Nej, jeg tager den. Tag fucking videre. Ja, vi laver en afstemning i morgen eller et eller andet. Så. Vi har snakket så meget om de her ting, at ordene er stoppet med at give mening for mig. Jeg ved ikke, hvad en PlayStation er længere. Jeg forstår ikke, hvad gaming er. Lad os komme videre. Sean Layden, som er den tidligere PlayStation-chef, han har været ude og sige, at konsolidering er kreativitetens fjende. Det har han sagt blandt andet efter, at Jim Ryan han havde været ude og snakke om, hvor glad han er for, at de har været i stand til at lave den her 10-års aftale på Call of Duty med Microsoft, efter at Microsoft og Xbox købte Activision Blizzard. Sean Layden, han siger, I see the consolidation in the industry. I see people like Microsoft, Embracer, or some group of the Saudi Arabia buying up a bunch of studios, and I see consolidation to be the enemy of creativity. If we commoditized the product, you just going to get more of the same. Jeg er på en og samme tid dybt uenig med Sean Layden og meget enig med ham. Og nu skal jeg nok give bolden over til jer, men jeg synes, at I, og det har jeg sagt mange gange, i Xbox og Microsofts tilfælde, som det er lige nu, der er konsolidering ikke en dårlig ting. Nej. Og det er det ikke, fordi at Microsoft, i under den nuværende ledelse i hvert fald, og også sidst det for den sags skyld, så, men primært Phil Spencers, så giver de lov til at lave, hvad fuck man vil. Hi-Fi Rush, Pentiment, Grounded, altså listen er lang, Call of Duty, Infinity Ward, der sidder og laver en fucking tredjepersons action fantasy titel lige nu, ikke også? Det er på grund af Microsoft. Det er på grund af, at de er kommet ind og har sagt, værsgo, hvad har I lyst til at lave? Lav det. Når vi sidder og kigger på, der har været kritik af Hellblade 2. Der har været kritik af Hellblade 2, fordi at det i gåseøjne er kun en 6 timers oplevelse, som angiveligt har kostet mange penge at lave. Men det er det, de havde lyst til at lave. Og det har Microsoft på godt og ondt givet dem lov til. Det synes jeg personligt er en god ting. Når vi ser på det kommende Avowed-spil, lavet af Obsidian Entertainment, jeg har nævnt det her mange gange før, så var det originalt et multiplayer game as a service-spil. Det gad de ikke. Og så ændrede de kurs, for det fik de lov til af Microsoft. Det ser man ikke normalt. Normalt, når du har valgt eller fået påbudt af din chef, at du skal lave en bestemt genre eller en bestemt type spil, så det er det, du laver. Så kan du ikke bare, for det koster fucking mange penge at skifte test. Så jeg er enig i alle andre tilfælde, end det her med Microsoft og Xbox, så synes jeg, det er en dårlig ting. Er der nogen, der vil enten tilføje noget dertil, eller... Ja, ja, jeg tror, det afhænger rigtig meget af... Altså, altså, man kan i hvert fald ikke sige generelt, at konsolidering altid er... En ringe ting for kreativiteten og for spilindustrien. Altså det tror jeg ikke, man kan sige. Og jeg synes, Microsoft er et eksempel på, og deres model, som jo stadigvæk er lidt i sin tidlige fase, det er man også nødt til at anerkende. Altså vi har ikke set frugterne af mange af de her spil, som er udviklet under Microsofts paraply endnu. Så vi ved det først om nogle år for alvor, når vi har fået de her titler fra Microsoft First Party Studio, fordi det er jo dem, der virkelig har konsolideret meget. Så ved vi først der, om den her strategi har virket, og så kan vi være dommer over, om kreativiteten er faldet, eller hvad den er. Men jeg synes i hvert fald, når man kigger på sådan noget som, hvis konsolideringen gør, at man tvinger spilstudier til at producere live service spil for at smide millioner dollars efter... flere hundrede millioner dollars efter en live service titler, den ene efter den anden, som kollapser under sin egen vægt, og som aldrig ser dagens lys, så er det helt sikkert der, hvor kreativiteten går hen for at dø. Så jeg synes ikke, man kan sige det helt generelt. Der er selvfølgelig nuancer i det her. Og overvejende set synes jeg også, det lader til, at Microsofts strategi og Microsofts vision med at give udviklerne og lade dem bibeholde deres kreative frihed, det er jeg enig i, Morten. Det synes jeg, det tegner ret godt. Ja. Men ja, vi må se, hvad tiden bringer. Enig, tænker jeg. Er der nogen af andre, der vil byde ind? Endelig, tag den, Morten.
Jeg synes, der er nogle voldsomme formuleringer i det her. Jeg synes, at det er ligesom, om man prøver at lægge op til The Axis of Evil, og så siger man Microsoft Embracer og noget fra Saudi-Arabien, hvor jeg bare sidder og tænker, okay, havde du sagt Tencent og Embracer og Saudi-Arabien? Han arbejder for Tencent, så det havde han ikke gjort. Så havde jeg været, det giver jo mening, så ikke? Ja. Så der havde jeg været helt sikkert, ja, men at kaste Microsoft under bussen på den her måde, det synes jeg, det er mærkeligt. Jeg synes, det lyder som noget tidligere PlayStation corporate bullshit. For det første, så er jeg ved at brække mig over, at Jim Ryan, han lige sådan, der går på pension lige om lidt og siger, åh, se, jeg er faktisk rigtig glad for det her, jeg har fået lavet her, og mit eftermæle, det bliver bare pissegodt. Ja. Selvom han har prøvet at boykotte hele lortet fra en kant af, ikke? Og så det her, hvor man går ud og kalder Microsoft den onde, der ødelægger alt kreativitet. Ja. Og det ved jeg ikke, om det er, fordi jeg har klistret grønne briller på, jeg ikke kan få af, men jeg synes ikke helt, det er en fair sammen. Jeg synes, Rasmus, havde du noget at tilføje? Ja, det har jeg. Altså, grundlæggende synes jeg egentlig, hans pointe er rigtig nok. Det er fuldstændig rigtigt, Morten, at han kan ikke se bjælken i sit eget øje, eller hvad det nu hedder, det der gamle. Altså, fordi PlayStation er jo lige så skyldig i den der konsolidering, ikke? De har købt en Somniac blandt andet, og hvad de ellers har været så på, Bungie og så videre, og så videre, ikke? Og det er en tendens, man også ser i andre brancher. Altså, Disney ejer nu både Marvel og Star Wars, og hvor langt... Altså, det er ikke, fordi det vælger ud med sådan en spændende original idé det overfra. Vel, der er plads til nogle ting en gang imellem. Der er helt sikkert projekter, der måske får lov at leve, fordi at de skyder med spredehavl. Xbox har været rigtig gode til at sende alle mulige sådan mindre skibe i søen. Men de er også... De er på tredjepladsen i øjeblikket. De er nødt til at gøre noget anderledes, end dem, der... er foran dem gør, for at kunne differentiere sig. Og det er sådan, altså jo mere samlet det bliver, og jo større penge der er på spil, jo mindre risikovillighed er der, og det er nok det handler om. Og det er egentlig påfaldende, at de spil, der har gjort allermest indtryk her de sidste halve år, og sådan noget, det er Helldivers, det er Alan Wake 2, det er Baldur's Gate 3, alle tre er lavet uafhængige studier. Så jo, jeg kan sagtens se, hvor han kommer fra. Han skulle bare lige huske at kigge sig lidt i spejlet, inden han siger sådan noget. Ja, to, og begge spejle, ikke også? Fordi at, en ting er, som du siger, du har fuldstændig ret, altså PlayStation er lige så skyldig i det her med at opkøbe, studier. Men han arbejder altså Sean Layden nu, efter han stoppede ved PlayStation tilbage i 2022 september, der startede han som strategisk advisor, strategisk rådgiver for Tencent, som jo også er et firma, der køber, for det første synes jeg jo, Tencent er... Det er der, hvor vi begynder at snakke om ondskab, ikke? Altså, fordi det er den kinesiske regering. Ja, jeg sagde det. Jeg turde gøre det. Husk at følge os på TikTok, i øvrigt. Så kan vi kravne banden lidt. Men ja, jeg lad os have videre. Vi bliver lidt over i PlayStation-land, fordi vi snakker om Sony og Bungie. Destiny-streameren Astacross, Nikolaj, ham kender vi to. Mm-hmm. Han har i en YouTube-video, der har han modtaget en e-mail, og han gør stort nummer ud af at sige, at det her det er en person, der har skrevet til ham, som både har skrevet til hans agenter, hans private profil, og altså alle steder, man kan skrive til Astacross. Sådan siger, det er tydeligvis en person, der rigtig gerne vil have fat i ham. Og han, i den her mail, som han læser højt i hans video, der siger han, at der er en anspændt stemning og en anspændt situation mellem Bungie og Sony. Og man skal tage det her med et grans salt, for der er jo ikke nogen verificering af de her ting. Det er påstande fra en mail, og man hører ikke, hvem han er eller noget som helst. Men jeg tænker, vi prøver at læse lidt højt på den her niveau. Okay, jamen, jeg vil bare tilføje, altså ja, vi skal tage det med et grans salt, fordi det er... Der er ikke rigtig nogen påstande her i, som man kan tjekke eller verificere, og i grove træk, så er det... Så er det offentlig viden, de her ting, som man kunne basere den her sådan en henvendelse på, vil jeg bare lige pointere. Altså fordi vi ved, at der er den her betingelse, eller jeg ved ikke, om det stadig er et rygte, eller om det er blevet bekræftet. Det er i hvert fald, så vidt jeg er orienteret, så er det rimelig plausibelt, right? At det her med, den betingelse, der hedder, at Bungie, deres ret til at have overtallet, og dermed have magten i Bungies bestyrelse, det er betinget på, at de når visse økonomiske mål. Ikke sandt?
Og det vil jo give anledning til nogle gnidninger og så videre. Ikke nok med det, altså der er jo mange ting. Det er jo ikke direkte. Bungie har ikke selv ud at sige, den er god nok, det skal vi gøre. Det har de ikke selv. Det kommer heller ikke til. Men man kan sige, der var en kæmpe stor fyringsrunde af Bungie, hvor de afskedede altså rigtig, rigtig mange, over 100 mennesker tilbage i november sidste år, tror jeg det var. Og det var angiveligt, fordi at de skulle nå. Og altså, når man fyrer en masse mennesker, så frigør du noget økonomi. Mm-hmm. Yeah. Og det var en måde, hvorpå de ligesom kunne beholde, altså nå en målsætning, en omsætning i det kvartal, så de kunne beholde majoriteten i bestyrelsesrummet over for Sony, og derfor selv beholde deres frihed, og selv beholde, altså bestemme, hvad de lavede. Mm. Yeah. Men, og derfor så er der jo, det virker til, at der er dårlig stemning. Der er rigtig mange, der har været ude og kritisere Bungie, altså købet af Bungie. Yeah. Og Sony også, altså industrianalytikere, åbenbart internt folk ved Sony også, der har kritiseret det her køb af Bungie, og simpelthen sagt, at, hvad hedder det, at de ikke er pengene værd. De simpelthen har, at man har betalt en overpris for det. Ja, det er rigtigt. Og det er faktisk noget, der bliver sagt i den her mail også. Så uanset om det er rigtigt eller ej, som sagt, tag det med et grænsalt. Men uanset hvad, så tæller det i hvert fald ind i en diskurs, der er omkring Bungie og Sony lige nu. Nikolaj, de står også, jeg har læst en højt levende øjeblik, de står også rigtig svagt Bungie, grundet Lightfall, som har fået en meget, meget lunken modtagelse af spillere af communityet, og efter sigende så skulle pre-ordersne på den sidste store expansion til Destiny 2, skulle også være en tredjedel af det, som de var til Lightfall, så det tegner ikke særlig godt. Jeg læser højt af mailen her. Hey there, I'm writing this on a throwaway. Please use this information to corroborate other sources you may have. Der er overhovedet lige en gang. Yeah. Det synes jeg er virkelig sjovt, at mailen starter sådan der. Hey, jeg skriver til det her til dig anonymt og sådan noget, men du kan bruge det til at bekræfte de her oplysninger hos andre kilder, du eventuelt har. Ikke? Og så det, han gør, det er, at han poster hele e-mailen. Så det, han har en kilde, og det er den her anonyme e-mail, han har fået fra en person, han ikke kender, der siger en hel masse med opfordring til, at han efterprøver det hos andre. Man kan godt mærke, ham, der har udgivet det her, han er ikke journalist. Det var bare det. God frise. Internal perspective at Sony is very negative towards Bungie right now. It is seen as a failed investment, and strategies being discussed revolve around more of recouping losses. One internal leader from US is fighting to take over the right to the ship, while many others across the Pacific want a much harsher method. The former US leader holds a lot of respect from overseas leadership, so it's likely he or she will get their way. That person's perspective is that there are many gluttonous executives at Bungie who are not doing their jobs and are hindering the organization. It is believed that the workers are skilled, but the leadership is unable to perform their duties. Ja, og lad os bare lige springe ind her, altså indtil videre. Altså der er jo ikke noget her. Det er jo meget med brede pensler. Altså jeg okay, vil du have fortsat. Men det er der min pointe, ikke? Altså indtil videre, der er ikke noget som du kan eftertjekke på noget. Og alt det her kan du egentlig have det er jo afledt af den viden vi allerede har offentligt. Ja, præcis. Altså det er noget man kan deducere ud fra både hvad der blev sådan slap ud efter fyringsrunden og også hvad der stod i den seneste regnskabsrapport, hvor Sony selv var ude at sige efter det der med at vi skal til at være mere effektive og bruge vores penge bedre. Lige præcis. Ja, altså hvad er det han hvem er det fra Sony som den nye Sony CEO? Det var Hiroki Totoki, som decideret var efter Bungie i den seneste års regnskab, hvor han faktisk var ude at sige direkte, at han ikke synes, at Bungie var økonomisk ansvarlig, og ikke var i stand til at overholde deres deadlines. Det sagde han offentligt. Så jeg tror generelt, og det er også derfor, jeg synes, at uanset om det her er rigtigt, så synes jeg, det er anledning til en spændende samtale. Jamen, det er altså... Ja. Nikolaj. Bungie is in a hard spot because pre-order numbers are lower than anticipated. I apologize, I do not have the details on actual numbers. Sony believes that the finances will not allow Bungie to avoid a takeover even with another round of layoffs, as that would cannibalize development and future revenue. Overall, Sony has been very upset at Bungie leadership. They have not been able to successfully advise Sony teams, while Lightfall hit internal revenue targets. Every target since has been missed at an escalating decline. Bungie leadership regularly reschedule meetings with Sony leadership, know that the next time slot can be months away. I hope this sheds light for ongoings from Sony's side. It is believed that the takeover would allow Sony to turn Destiny into a more profitable game.
this sounds bad, but it is being treated as lightning in a bottle. Sony leadership wants to nurture the game and understand that more aggressive monetization would not be healthy. There would be a monetization model switch, though, as it is believed the current model is too confusing. The main difference between the US leader versus Japan leaders getting their way matters more for Bungie's in-development titles. If Japan leadership gets their way... Nå, så stopper det citat, du har uddraget, Morten. Mm. Jeg ved ikke, om vi skal lige åbne den her. Ja, det kan du godt gøre. Hvad hedder det? Skal vi reagere lidt på det der? Nej, ja, jeg synes, i generelt synes jeg, vi behøver ikke snakke mere om det. Altså, det er bund og grund, det han siger. Hvad føler I for det? Altså, hvordan har I det med Bungie? Altså, i bund og grund, så... Jeg tror jo, apropos den samtale, vi lige har haft omkring konsolidering, så synes jeg jo, der var angiveligt mange bud på Bungie dengang, de var til salg. Der var mange, der var i dialog med dem. Jeg kan huske, vi snakkede i nogle måneder, inden at det her det kom frem, at PlayStation havde købt Bungie, Nikolaj. Der snakkede vi om, at Pete Parson, som er chef over på Bungie, havde haft møder med flere. Der var blevet rapporteret, at han havde siddet og haft flere møder med Phil Spencer, for eksempel. Så det var tydeligt, at og Phil Spencer havde dengang også sagt, at han syntes, det var en rigtig dårlig beslutning, at man havde solgt Bungie. Så der var meget, der indikerede, at Microsoft også var en af dem, der var interesseret i at købe det. Og der er ikke nogen tvivl om, Bungie jo nok valgte at sælge til PlayStation, fordi de har fået den bedste pris der. De fik over 4 milliarder dollars for et studie. Og det fik de jo tydeligvis, fordi Microsoft havde lige annonceret, at de ville købe Activision Blizzard. Jeg tror oprigtigt talt, at Jim Ryan var i panik, fordi lige pludselig så stod Microsoft og Xbox til at have monopol på FPS-genren. Fordi de har Halo, de har Doom, de har Wolfenstein, de har Call of Duty osv. osv. Og har i forvejen samarbejde med EA, hvor der deres titler også udkommer gennem EA Play og Game Pass. Og Ubisoft. Hvad hedder det? Men super så meget mere. Jeg tror, Bungie havde været bedre tjent med at være hos Xbox. Fordi der havde I haft den kreative frihed og den lempelighed i forhold til deadlines, som der bliver beskrevet, de har virkelig svært ved at overholde. De lå sig selv dengang, fordi de var, og det har flere leaks været ude at sige, at de virkelig var økonomisk presset, dengang de solgte. Altså, de var på randen af, altså, det kunne simpelthen ikke køre rundt. Jeg skal være ærlig at sige, at jeg tror, de vil have det bedst ved Xbox, men jeg tror, nu siger jeg noget kontroversielt, Nikolaj, jeg tror, det havde været bedst for os forbrugere, retrospektivt, at de stadig var ved Activision, som jo så også var ved Xbox nu, ikke? Men fordi Activision var, jeg skal nok give dig den, Rasmus, havde en virkelig hård, altså dengang de var ved Activision, der holdt de deres deadlines hele tiden, for der var en hård pistol for panden, konstant. De har produceret deres bedste under Activision. Activisions paraply. Og det er også noget, vi har talt om. Undskyld, ja. Ja, nej, endelig. Sådan noget. Rasmus, hvad vil du sige? I forhold til Activision, det der er vigtigt at huske på, det var, at Activision var bare udgiver for Bungie, og Activision fyrede Bungie. De gad ikke mere. Så de var ikke sådan, ja. Jeg ved ikke, om de lavede en tidsbegrænset kontrakt, eller sådan dengang de skrev under, og ville blive udgivet på det første Destiny, eller om, og de så ikke gad forny den, eller de bare var trætte af dem og sagde, nu kan I sejle jeres egen sø, fordi vi synes, potentialet her er... der er ikke mere at hente. Jeg har aldrig kunnet forstå, hvorfor... Jeg har altid svært ved at forstå, hvorfor fanden Sony købte Bungie til at begynde med. Jeg synes for det første, at de der næsten 5 milliarder dollars er en absurd høj pris for et studie som dem. Og det er virkelig mærkeligt for et firma som Sony at indlade sig med et studie, der er tvunget til at udgive sine spil på Xbox, hvilket jeg er ret overbevist om, at Bungie er. Det må have været et kriterie for, at de fik lov til at gå for Microsoft i sin tid. Det var det. Det var det. Og hvorfor fanden man vil ind i den slags business, det forstår jeg ikke. Og det, at de giver næsten 5 milliarder dollars for dem, det er hjernedødt. Men det siger noget om, hvordan situationen var på det tidspunkt. Penge var billige, det var billigt at låne, renten var lav, og det var dyrt at sidde på kontanterne. Ikke? Så man skulle bare ud og bruge noget på et eller andet. Ikke? Og de så vælger Bungie til den pris, det er mig uforståeligt, fordi jeg har, altså, det er langt over potentiale for, hvad de kommer til at indtjene igen, tror jeg.
Det er faktisk ikke enig. Men dengang gav det jo mening, set i lyset af hvad hedder det, PlayStation's ambitioner om at lave live-service titler. Præcis. At den ekspertise, som Bungie har til at drive Destiny som et, udadset, ligner et meget succesfuldt live-service-spil. Mm-hmm. Der er jo noget, der tyder på, at det økonomisk set ikke har været særlig fornuftigt, men det falder jo helt fra hinanden, når vi har lært for nylig også, at PlayStation tilsyneladende ikke har været særlig gode til at benytte sig af Bungies ekspertise, og at hele deres initiativ omkring live-service-spil, at synes han også har været en fiasko, altså som de jo selv er ved at bevæge sig væk fra nu. Så nu ser Bungie ud til at være et mærkeligt studie at have, og et mærkeligt studie at have brugt så mange penge på. Det er en fair pointe, men jeg synes, der er stadig noget i mig, der siger, at det er en meget dyr pris at betale for et glorificeret konsulenthus, så, ikke? Men jeg tror, der var, som jeg sagde tydeligt, så tror jeg, der er flere ting i det. Jeg tror for det første, fordi altså i panik, altså PlayStation, og så som du var inde på, Nikolaj, de havde en strategi, som de blev nødt til at gå all in på, eller hvad, altså, fordi det mente PlayStation på daværende tidspunkt med Jim Ryan i spidsen, det var vigtigt for PlayStations overlevelse at gå all in på de her game as a service-spil. Og jeg tror, det der er interessant, det er, at de beskriver i den her, ifølge den her person, der har skrevet til Astacross, så siger han, at PlayStation behandler Destiny som lightning in a bottle. Og det, der er interessant ved det, det er, det jeg er enig i, det var lightning in a bottle. Men faktum er, at det er i min optik, alle succesfulde game as a service spil er lightning in a bottle. Ja, der er selvfølgelig noget talent og noget succes bagved, men når Among Us stikker fuldstændig af, når Fall Guys, når fucking Multiverses og Fortnite osv., når alle de her ting stikker af, så er det jo lightning in a bottle. Der er jo ingen, der har været i stand til at lave en replika af det. Og det samme med Helldivers, der er kæmpe succesfuld lige nu. Det er også imod alle odds, så går det ud og stikker fuldstændig af. I hvilken, nævnte du lige Multiverses som en succes? Ja, det var det da dengang. Det var bare en beta. Det udkommer igen her lige om lidt. Ja, det udkommer lige om lidt. Men jeg tror ikke, det var en succes, men... Overhovedet ikke en succes. Det var ikke meget succes. Nej, slet ikke. Hvad snakker du om, Morten? De lukkede spillet efter et år. Det var en kæmpe succes. De var nødt til at lukke det ned igen, og det var helt sindssygt. De lukkede betaen ned, tak det tilbage, og så begyndte de at lave det sådan. Det er to år siden nu, eller sådan noget, ikke? Hvis Multiverses havde været en bravende succes, så havde de ikke lukket betaen. Altså, nej, så havde de bare gået glidende over til launch. Det er sådan, man gør. Det fik så meget hate, da det kom ud. Det er jeg ikke helt enig i. Jeg sådan husker det virkelig ikke. Har du spillet? Jeg har aldrig spillet det, men det er læst. Jeg har dækket spilnyheder i ret mange år. Var dybt involveret i det, da det kom ud. Jamen, hvordan brugerne har haft det med det, det ved jeg ikke, men altså succesfuldt, det husker jeg det, som om det var. Det kan være altså fejl. Det fik opmærksomhed, fordi at... Ja, det, men kun fordi det var dog. Også, fordi det var en Super Smash-klon på andre platforme end Nintendo, så alene af den grund havde folk lyst til at prøve det, ikke? Men... Ja. Lad os... Tror I Sony kan finde på at smide Bungie på porten? Det kan de jo ikke. De kan ikke sælge, altså, så skulle de sælge dem eller sådan noget, det synes jeg også. Jamen, det er det, jeg mener. Det skulle være en falliterklæring. Kunne de finde på det, tror jeg? Altså, sælge dem fra? Ellers tror jeg bare, de lukker dem og afskriver dem. Jeg tror ikke, de lukker dem. Altså, det, men sælge dem, det tror jeg godt... Opløser dem og tager deres IP og giver dem til nogle andre studier. Ja. Tager de udviklere, de kan finde plads til og kassere resten. Det er ikke utænkeligt. Ja. Jeg tror på... Det håber jeg ikke. Jeg tror på, at der er en køber til Bungie. Jeg tror på, at Bungie trods alt har så meget royalty, at dem skal der nok være nogen, der vil købe. Og nu ser jeg også noget vildt, som en, der ikke har spillet Destiny i lang tid. Jeg tror på, at hvis Final Shape bare er lidt god, så skal det nok stikke af, og så har folk fuldstændig glemt det. Altså prøv at... The Witch Queen var en kæmpe succes. Der var aldrig nogen, der spillede så meget Destiny engang. Lightfall var en stinker, så hoppede folk fra. Men altså, jeg må indrømme, Nikolaj. For mig, så er det sgu killet lidt. Det har killet lidt i mig. Der har været meget Destiny her på det sidste, hvor jeg sad og tænkte, skulle man lige gå ind og tænde for det igen? Der kommer sådan nogle hoverboards og alle mulige ting. Og der kommer en ny content update lige om lidt. Der faktisk i dag har der lige været en livestream, mens vi har optaget. Vi har jo ikke set den, fordi vi sidder optaget her. Og faktisk kommer den, mens vi har optaget. Nå, fedt, mand. Hvad hedder det? Jamen, det kan være, det er derfor, du ikke fattede det med GTA. Ja, præcis. Lige præcis. Jeg var bare lige ind og kigge og så, om der var noget fedt. Det var mere eller mindre bare sådan en, hvor de sad og spillede nogle nye aktiviteter, og det foregik i ret lang nok tid til at tænke, at det så rimelig kedeligt ud. Men hvem? Der kommer, Var det bedre end Flight Simulator? Eller dårligere? Ja, det er dårligere. Men hvem skulle købe Bungie nu? Det bliver ikke Microsoft, fordi de har lige brugt
boksen på Activision. Jeg var faktisk lige ved at lave en segue videre til næste nyhed, så det bliver ikke Embracer, fordi de har ikke nogen penge, så bliver det Tencent. Tencent. Ja. Jamen jeg tror på at Bungie vil købe. Eller undskyld, jeg tror på at altså nu snakker vi bare hypotetisk. Jeg tror på at Xbox vil gå langt for at købe Bungie. Det tror jeg også. Det vil være sådan helt sådan far. Jeg tror lige præcis. Jeg tror på, at der er så meget historik mellem Bungie og Xbox, at det vil være en kæmpe succeshistorie, og fansene vil elske det, hvis Bungie på en eller anden måde kunne komme tilbage igen. Nu snakker vi igen PR-mæssigt. Tror jeg også. Altså, fansene... Jeg tror, det sælger den næste koncert. Hvad hedder det? Det vil være... De vil være med til ligesom at kunne redde Halo, tror jeg. Den historie kunne komme ud på en eller anden måde. Så ja, jeg tror at Xbox vil gå langt, men altså igen, jeg tror ikke på PlayStation sælger. Jeg tror det kommer til at gå rigtig godt der. Jeg tror Marathon kommer til at gå godt og så videre. Og hvorfor at Bungie er, hvad kan man sige, er multiplatform, det er fordi det bør alle game as a service spil være for at kunne være profitable. Altså hvis vi endelig skal sige PR, så tror jeg kraftedeme, det vil være den største PR-skandale nærmest, at gå ud og bruge så mange penge på, hvis vi antager det, du siger er korrekt, Morten, hvis de går ud og bruger 5 milliarder på dem, bare sådan for at sige, vi laver lige en knee-jerk reaction på, Microsoft køber alt muligt, hvis de så ender med at sætte dem til salg, og Microsoft køber dem tilbage, det bliver kraftedeme en historie, der kan køres spin på. At det vil være, bare være ultimative boomerang-kat lige i ansigtet. The Final Shape, som er den sidste udgivelse eller expansion til Destiny 2, den kommer her til sommer. Den blev udskudt i et halvt år, så der har været et halvt års content drought, men Bungie gør alt for lige nu for at få spillere tilbage. Og der kommer sådan en større update her i april, som hedder Into the Light, som er sådan en hvad skal man kalde, sådan en lille pre-in-game teaser, altså hvor man også kan spille, der kommer en masse nye sandbox updates og så videre til spillet. Kender jeg en gut, der engang har skrevet en artikel om det der. Hvad gør du det? Har du skrevet det? Det er som mig. Ja. Og der har lige været en livestream i dag. Der er faktisk hele tre. Næste uge, så kommer der igen en livestream, og den 2. april, ugen før, at den her nye, hvad skal man kalde det, lille mini gratis expansion, eller DLC, den kommer. Den kommer den 2. april også. Jeg glæder mig en lille smule, det må jeg indrømme. Jeg glæder mig faktisk oprigtigt talt til at skulle anmelde Final Shape. Jeg kan mærke oprigtigt. Det gør jeg også. Fuck, jeg glæder mig til at spille Destiny igen. Det er sgu meget godt. Ja, jeg har også skulet over til det og tænkt, at nu har jeg været væk i tilpas lang tid til, at jeg tror, der er en rigtig, noget rigtig fedt i at vende tilbage til Destiny, så frem der er noget nyt content. Og jeg håber selvfølgelig, at Final Shape bliver altså Destiny 2 spilserien værdig. Altså det har jo været altså en fantastisk rejse. Så bare den del af den som vi har været en del af, Morten. Jeg synes så jeg håber virkelig at det bliver en succes. Ja. Og jeg er spændt på, men jeg synes Marathon ser meget unikt og fedt ud. Noget jeg også synes ser unikt og fedt ud, det er jo Hollow Knight Silksong. Synes du virkelig det? Har du spillet Hollow Knight? Nej, jeg prøver at lave en fucking segue. Afspore mig. Nej, jeg har ikke spillet Hollow Knight. Jeg synes, Hollow Knight Silksong ser vildt og fedt ud. Og hold kæft, jeg glæder mig til det. Og hold kæft, jeg er træt, at der ikke sker noget på den punkt. Og er det dejligt, at sagt ude på kraft. Det er stadig på vej, og så er det ikke sagt mere. Så det er sådan, Hollow Knight Silksong er jo et spil, jeg glæder mig til, fordi jeg har jo ikke spillet det originale Hollow Knight. Men jeg håber virkelig, at det her, det kan være min indgang til det. Men det blev udskudt sidste år, og altså det skulle være udkommet i 23, men der har været meget stille siden. Nu har der været sådan en korrespondance, hvor en af udviklerne bag har været ude og kommentere på det. Der var den her person, som skrev, hey, kommer der snart noget nyt? Og så har Matthew Griffin været ude og skrive, at bare rolig, Silksong er stadig under udvikling. Men det virker til, at folk bare virkelig, virkelig utålmodige, og har taget det her som sådan lidt... Trust me, bro. Altså, hvad fanden snakker jeg om? Selvfølgelig er det her spil under udvikling. Yeah. Selvfølgelig kommer det. Men vi ikke hellere have et godt, færdigudviklet spil, som er bugfri og perfekt. Jamen, jeg er så fucking træt af at vente. Jeg hader at vente. Altså, jeg er så utålmodig. Kom nu, mand! Færdig. Næste nyhed. Saber Interactive er officielt blevet købt, eller solgt, eller hvad man skal kalde det, af Embracer. Lau Eskildsen, han har skrevet ind på Arkaden.dk. Embracer kan i dag, det var her i sidste uge, kan i dag offentliggøre, at man har solgt Saber Interactive i en handel, der løber op i $247 millioner, hvilket svarer til 1,6 milliarder danske kroner. Det beretter VideoGameChronicles.com.
Den gruppe af private investorer, der har købt Saberhør under Beacon Interactive, som er kontrolleret af Matthew Karch, der er medstifter af Saber Interactive. Handlen betyder, at Saber kommer til at beholde en lang række spilstudier, herunder også det danske Slipgate Ironworks, der blandt andet står bag Graven og 3D Realms, der har lavet Iron Fury. Andre studier, der også forbliver under Saber Interactive, er Nimble Giant og Sandbox Strategies og blablabla. Værner. Skide godt. Det var det halvdelen af sidste afsnit af podcasten gik med at snakke om, eller men der var det ikke? Fordi at, jo. Ja, Frederik fra... Det er fandme en god nyhed. Er det en god nyhed? Jo, det er en god nyhed. Altså, det især for Warhammer-fans, fordi Saber Interactive, det er fandme dem, der har haft fingrene ned i kagedåsen på mange Warhammer. Space Marine 2, det hører under Saber, ikke? Men er Aspyr ikke også det? Aspyr? Aspyr. Det er jeg ret sikker på, der. Og det bringer mig jo videre til næste nyhed. For det er jo dejligt, at de er fri, og Embracer har jo været i min optik et vakkelvogn firma. Jeg synes, Saber har gang i en masse spændende spil. Jeg synes jo, det her Jurassic Park survival-spil, som man kunne se til Game Awards, det synes jeg ser fucking fedt ud, og glæder mig meget til. Men de har jo altså også, det er godt nok under Embracer, men der har Aspyr, eller Aspyr, eller hvad fanden man kalder det, der har de altså også været en del af det her. De har haft nogle lidt kontroversielle historier her den sidste uges tid. Fordi Star Wars Battlefront, som har fået sådan en remaster-version, det har været en fuldstændig katastrofe. Har haft en katastrofal launch. Simon Nielsen fra Arkaden skriver på Arkaden.dk, at fans er sure over, at spillet ikke giver en tilfredsstillende online-oplevelse, hvor serverne crasher, er ustabile og... Fans er sure over, at spillene ikke giver en tilfredsstillende online-oplevelse, hvor serverne er ustabile og sessioner crasher ud af det blå. Aspyr eller Aspyr har nu været ude at sige, at spilstudiet først oplevede problemer på dagen, hvor spilsamlingen blev udgivet, og at der nu bliver arbejdet intens på at få løst problemerne, så spillere verden over kan nyde den klassiske Star Wars-spilserie på ny. Og Simon har oversat deres svar inde på X, der skriver Aspyr. Vi vil gerne takke Battlefront-fællesskabet for deres overvældende støtte og feedback til udgivelsen Star Wars Battlefront Classic Collection. Ved lanceringen oplevede vi kritiske fejl af vores netværksinfrastruktur. Resultatet var utrolig høj ping, matchmaking-fejl, nedbrud af servere, der ikke vises i browseren. Siden lanceringen har vi arbejdet på at løse disse problemer og øge netværksstabiliteten, og vi vil fortsætte vores bestræbelser indtil vores netværksinfrastruktur er stabiliseret for at forhindre yderligere nedbrud. Fortsæt venligst med at rapportere fejl til vores support team via anmodningsformular. Jeg kan fortælle, at vores anmelder Lasse Rasmussen, der har anmeldt det her spil, har givet det 2 ud af 6. Så det kan man se som en kæmpe... kæmpe red flag. Aspyr er stadig under Embracer, Jørg. Okay, så de er ikke en del af det her? De er ikke en del af det. Okay, det er jeg meget glad for at høre, fordi jeg hørte jo, at det var dem, der havde den her remake af Star Wars Knights of the Old Republic, men den har Saber så taget med. Det har jeg ikke lige tjekket op på. Men... Nej, alt er godt. Fair nok. Jamen, det er godt, fordi det virker virkelig til at være en lortestudie. Ej, undskyld. Men prøv at tænke, hvis det var dem, der skulle stå for... Det kan være, det var derfor, kvaliteten ikke levede op til det, og Disney og Sony ligesom kappede båndet til den. Har I noget at sige til det, inden jeg går videre til en ny nyhed omkring Aspyr, som også er dårlig? Fedt. Jeg går videre. Der er en Star Wars Battlefront modder, der finder yderligere beviser på, at Aspyr har brugt hans mod i deres spil. Og det er en ret sur over. Fordi angiveligt så har de lovet ikke at gøre det, men har gjort det alligevel og ikke lavet nogen kreditering. Så han har været ude at sige en masse ting om det, men siger blandt andet, I never had issues with them using my mod, but now that they responded by saying that they did, shipping these files in multiple versions of the game and not crediting the source is an issue. Not because I demand credit, but just on the credibility of Aspyr. How can fans trust a company which doesn't seem to value the fans' passion? Det er fandme enig. Fuck da dem. Yeah. Fuck da dem. Yeah. I trækker på skuldrene. Det der er fucking sindssygt, at man går ud og stjæler mod og ikke krediterer eller noget som helst. Ja, det er fucking latterligt. Jeg ved ikke, om der er licens på de der mods, når man distribuerer dem. Nej. Er der noget, nej, det er der ikke.
Nej, det er sådan, det er sådan lidt ukurant, halvlegalt gråzoneområde. Forestil mig, det er lidt ligesom under, de ligger under, hvad hedder det, det der free commercial, ja, eller andet, at hvis man bruger det, så skal man nok akkreditere. Men er der ikke også en betingelse? Jamen er der ikke også, altså ved de der open source mods og så videre, så er der jo, jeg kan ikke huske, det der, ja, med det er noget, altså, MIT og så videre, ja, der er jo også noget, ja, men, der er der også nogle betingelser med, at hvis du må ikke distribuere deres kode med at tjene penge på det, altså det skal indgå som et andet gratis tilbud eller lignende. Men det, altså det, der er ikke nødvendigvis sådan en decideret open source licens på et mod, og uanset hvad, så altså det er sandsynligvis sket, at de har bare brugt det, og det må man ikke. Altså, det er, så, og i den forbindelse er det egentlig underordnet, om han måtte lave moddet til at begynde med, og hvordan copyright-situationen ser ud der. Det er sådan lidt et lidt svært cross-zone-område, alt det der med mods og spillerskabte mods, især med det her, hvor han har tilføjet nogle figurer til spillet, som er en del af Star Wars-universet, men ikke har været en del af spillet til at begynde med. Jeg smider lige hurtigt en kort nyhed ud, som ikke behøver at snakke om, men det er bare, at WB Montreal, de hjælper med at lave det her kommende Wonder Woman-spil. Det er kommet frem, at de hjælper dem, som hedder, hvad fuck hedder de? Åh, hjælp mig. Hvad hedder de? Ah, hjælp! Åh nej! Hvad hedder de? Dem, der lavede... Åh nej. De hedder Monolith! Ja, Monolith. Dem, der lavede de Lord lige of the Rings-spil. At de hjælper med at lave det her kommende Wonder Woman-spil. Og det her spil åbenbart har det Nemesis system og alle mulige ting. Og jeg synes, det lyder fucking fedt. Altså, ja, hvis det var i Lord of the Rings, fungerer det pisse. Det kan også gøre i Wonder Woman. Ej, hold nu op. Prøv at tænk, hvis det her det er det Batman-spil, vi har ventet på. Så skal du ikke have Nemesis. Det er da mega fedt. Prøv at tænke, hvis du banker en eller anden fucking, så banker du gækkeren, og så, hey, jeg skal nok få fat i dig, Wonder Woman. Og det er jo omvendt, Morten. Det er den banker dig, at den bliver Nemesis. Og får den. Nå. Ja. Men det bliver godt. Ja, fordi det bliver jo en lille skurk fra gadehjørnen, der får et navn, og bliver, det bliver jo ikke... Det bliver skide godt. Det bliver skide godt. Det bliver bare så godt. Jeg glæder mig til det. Ja, det er skide godt. Næste nyhed. Palworlds. De tjener for mange penge, vidste det? Ja, det vidste jeg faktisk godt. De har været altså, det bedst sælgende, altså, eller mest indtjenende spil i år, tror jeg. Chefen for studiet, han har været ude og snakke med Bloomberg. Han hedder Takuro Misobi. Og han er ved at bekræfte, altså, at de har tjent så mange penge, at altså, for mange penge til, at deres studie overhovedet kan håndtere det, for at være helt ærlig. Der blev sagt her, it's an amount that is too big for a studio with our size to handle. Og han siger ligesom, at de gerne vil forblive et lille studie. Lige nu er de 55 mennesker, som sidder og udvikler på det her. Så skal han bare hive pengene ud jo, og bruge dem på sig selv, i stedet for på... Ja, altså der er jo et eller andet... Han siger, jeg vil ikke gå ind og have det lange citat eller noget som helst, men han siger ligesom, at de gerne vil blive ved med at være et lille studie, som arbejder på mindre titler og alle mulige ting. Og der er et eller andet sted, hvor jeg synes, at i en tid, hvor alle studier har overhyret, og vi har set en masse fyringer osv., så synes jeg, det er fedt, at man er mere... hvad skal man sige, ansvarlige i forhold til de penge, man får, at man ved, at den succes, man har lige nu, og den vækst, man har lige nu, ikke er for evigt. På den anden side, så vil jeg også gerne have, at når man har et spil som Palworld, som jeg synes er fucking dårligt, men som jeg synes har meget potentiale, så vil jeg gerne have, at man, du ved, gør alt, hvad man kan for at indfri det potentiale, og det potentiale, for at det skal indfries, så kræver det i min optik, et større team. Morten, du anmeldte Palworld i sin... Hvad synes du? Nu, kan du høre det? Nu kommer den der bus. Jeg bad dig om at bestille den. Jeg skal kaste sådan. Fordi hele den der Palworld-anmeldelse, ikke? Den kommer til at bare... Alt hvad jeg har sagt, det kommer simpelthen til at være sådan en gammel mælkekarton, der står og mukker. Du gav det jo 4 ud af 6. Ja, fordi jeg nok ikke har rørt det lige siden. Nej. Nej, men det behøver man jo heller ikke have gjort, for at det var en god oplevelse. Du har også haft travlt, Morten. Du skulle anmelde andre spil, ikke? Præcis. Det er derfor, den kan du gerne med. Men altså, det er fordi, og det var også en af de ting, jeg sagde i anmeldelsen, det var, at ligesom du siger, at der er potentiale, men hvis det potentiale ikke bliver indfriet, så var det også, jeg sagde, at så var der ligesom en catch, at hvis vi kommer om et halvt år, der ikke er indfriet noget som helst af det her, så vender jeg 100% på en tallerken, og så siger jeg, så var det bare cash grab. Ja.
Og der er ikke kommet noget. Jo, nu den næste nyhed, du har med om raids og så videre, det er jo ikke, altså det er en lille ting, det er jo ikke noget, der sådan synderligt er voldsomt og nyskabende i spillet. Nej. Altså, ja, vi kan lige sætte den nyhed, for der kommer nemlig... Og så synes jeg også, det er sådan lidt, åh, se mig, jeg har tjent så mange penge, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre ved dem. Ja, altså... Ja, jeg ved ikke, jeg tror... Hvordan siger sådan noget? det er, fordi vi kommer fra Jylland, Morten. Hvad hedder det? Ja, okay. Men jeg synes faktisk, det er meget... Jeg synes faktisk, det er meget forfriskende et eller andet sted. Jamen, men du ved, med alle de andre ting, han har sagt, det er jo ikke... Havde det nu været... Det er jo ikke Bruce Wayne, der går ud og siger, jeg har tjent så mange penge. Jeg ved snart ikke, hvor mange velgørenhedsorganisationer, jeg skal hjælpe. Det er jo sådan en mand, der har været ude og sige en masse kontroversielle ting, og der lige pludselig står og siger, jeg tjener for mange penge. Ja, så tror jeg, det der er også problemet med Palworld-udvikleren her, det er jo, at det er sådan et lille studie, som har hugget rigtig mange ting. Altså, der er mange deres spil, som er kopier af andre ting. Altså, åbenlyst kopier. Blandt andet en kopi af, at de har lavet et spil, der er en kopi af Hollow Knight. En billig kopi. Du ved, de der VHS'er, som din mor, hun købte til dig, når hun ledte efter Løvernes Konge, og så kom hun hjem med noget, der hed Simbas et eller andet pis, og det var ikke Disney, vel? Det blev du ked af. Men nu kan jeg ikke huske, om det var i anmeldelsen, vi havde det her citat fra ham, eller om det har været i en af de andre afsnit, hvor han jo har været ude at sige, det må have været i anmeldelsen næsten, hvor han var ude at sige, at han så gerne, at alle de her spil, de solgte så godt som muligt, så de kom ud til så mange mennesker som muligt. Det er sgu da sådan lidt modstridende i forhold til så at sige, ej, nej, faktisk ikke har jeg sælger for meget af det alligevel. Ej, man siger vel ikke, at jeg ved sgu ikke. Jeg er spændt på, hvordan det går, men jeg håber, at de er deres ansvar værdigt, og hvis de virkelig går op i deres spillerbase, så burde de da lave indhold til det. Rasmus, du har været lidt stille omkring det. Har du nogen holdning om Palworld? Nej. Jeg så en video af det på YouTube, så nogle spil, der kunne se. Det minder rigtig meget om Lego Fortnite, og det synes jeg ikke var sjovt, så det gider jeg ikke. Jamen, spændende. Hvad hedder det? Nikolaj, har du noget at sige? No. Jeg kan fortælle, at han også har sagt, at de er i dialog med andre platforme med henblik på måske at udkomme på der på et eller andet tidspunkt. Det ville da være godt, altså hvis det kunne komme på PlayStation, eller på ting, hvis det kom på Nintendo. Det kunne også være sjovt. Men ja, jeg ved sgu ikke. Han har også sagt, at de ikke er i dialog med Microsoft om at blive købt. Det skal han selvfølgelig sige, selvom de måske er, men det håber jeg virkelig ikke. Jeg holder kæft, for jeg ikke synes, Microsoft skal bruge penge på det. Nej. Nå. Men der kommer altså et raid dertil. Kasper Hansen, han har skrevet, Palworld-udvikleren Pocket Pair har netop annonceret det første raid, en stor ny tilføjelse til det kommende, til det Pokémon-lignende Xbox Game Pass hit og Steam hit. Ifølge holdet vil denne helt nye raid-oplevelse være egnet til kun de mest dygtige Pal-tamers, da den introducerer en kraftfuld ondskab i Palworld. Her er du Pal-slave owners. Her er en video. Pocket Pair håber på, at Marathon, som... Okay, fuck det. Hey, det kommer lige om lidt. Skide godt. Jeg skal sgu ikke spille mere Palworld. Det er slut. Altså, der har jeg en lille sjov anekdote fra landet. Der var en, der kom hen og sagde, jeg hørte din anmeldelse af Palworld, og det, så det fedt ud, og så skulle jeg lige prøve det, og så sagde jeg, kigge ned, nu havde han level 49 og alt muligt, så jeg tænkte, fuck, man, det er ikke engang, jeg kan selv få svaret og bruge så meget tid på det. Nej. Den sidste nyhed den her uge, det er, at System Shock remaket, som udkom til PC sidste år, det kommer altså til konsoller i år, og det udkommer her den 21. maj. Drenge? Vent lidt, fordi vi har sprunget Apex Legends-nyheden over, og den vil jeg gerne have, at vi tager med, fordi den er faktisk den er ret vild, og den er ret vigtig. Og jeg har fulgt, jeg har fulgt den historie et par dage, så jeg kan sagtens blive hurtigt med. Det er så typisk, at de historier, jeg sætter ind, Morten, du gemmer dem enten til allersidst, eller også så fucking glemmer du dem helt. Nej! Hvorfor skal vi springe den over? Det er da en sindssyg nyhed. Jamen, jeg tager det lige om lidt så. Færdig nok. Jeg var ligeglad. Nej, men helt ærligt. Ja, vi tager den nu. Nej, så... jeg gør lige System Shock færdig. Du skal lade være med at brugte over, at jeg ikke lige... hjælper til med manus. Morten, du havde gjort System Shock færdig. Du skulle lige til at sige farvel. Nej, jeg skulle... Vi gider ikke snakke mere om System Shock. No one cares. Nej, jeg skulle til at sige drenge.
Det her spil fucking glæder jeg mig til. Nå, okay. Jeg fucking glæder mig til System Shock. Okay. Jeg kan slet ikke fortælle jer, hvor ked af det jeg var, at det her det var en af de gange, hvor der var et spil, der kun kom til PC. Fordi det var, hold kæft mand, hvor jeg synes, det ser fedt ud. Det ligner at være sådan et, du ved, et remake, som virkelig er lavet med kærlighed. Og hvis man ikke ved det, så System Shock, det har jo været en af de mest indflydelsesrige spil, der har været. Altså, BioShock fandtes ikke uden det her. Prey fandtes måske ikke uden det her spil. Det ser så fantastisk ud, og det skulle være virkelig, virkelig godt. Og det kommer som sagt til konsoller her den 21. maj. Det lover jeg, at det anmelder vi her i podcasten, fordi hold kæft, det vil jeg gerne spille. Ja. Så kan vi tage en Apex Legends nyhed. Yes. Og ja, det er rigtigt, jeg sprang den over, fordi tiden løb, og jeg tænkte, ja. Men det ved jeg ikke så meget om. Den er vigtig, men, og jeg kan godt resumere den for dig. Der skulle have været nordamerikansk mesterskab i Apex Legends i den her uge. Det er blevet udskudt, fordi der har vist sig at være en eller anden form for sikkerhedsbrist, enten i spillet, eller i antisnudsystemet, eller et eller andet, der bliver brugt omkring den her turnering, der har gjort, at en flok ret lede hacker-idioter har formået at hacke sig ind på maskiner hos spillere, der skulle deltage i den her turnering, mens de sad på Twitch, og mens de sad og spillede Apex Legends på Twitch, har installeret wallhacks og aimbots og andre cheats direkte på deres maskine og aktiveret dem. Så de har siddet på Twitch uforvarende, og så pludselig blevet snyder, og mens hackerne også har spammet beskeder ned i deres chat og sådan noget. Og det er skidt. Og det er virkelig skidt, for det er skidt i en, det er noget, det peger i retning af det, man inden for IT-sikkerhedssprog kalder remote code execution, hvilket kort sagt siger, at angriberen han kan gøre lige, hvad han vil på din computer. Han kan afvikle alle de programmer, han har lyst til, han kan installere alle de programmer, han har lyst til. Den første mistænkte var EAC, det antisnydeprogram, der blev brugt. Der er vist nok også, det er vist nok også blevet afkræftet igen, det skulle være der, hvor sårbarheden er. Så det vil sige, måske er den i selve Apex Legends, eller også er der et eller andet software, som de her e-sportspillere har installeret i forbindelse med turneringer og sådan noget, som der måske er en brist i. Men det korte af det lange er, jeg siger ikke, at Apex Legends er fyldt med huller, og du skal lade være med at spille det lige i øjeblikket. Men der er en risiko for, at det er faktisk det, der er tilfældet. Og indtil der sådan kommer en officiel udmelding, eller eventuelt kommer en patch, der ligesom kan lukke hullet, så spil lige noget andet, ikke? Fordi sådan nogle Zero Day exploits, de har det med at sprede sig som stævebrand, og før du ved af det, så sikker man en mand i Kina, der har, eller i Rusland, der har hakket dit NemID og tømt din bankkonto. Sindssygt. Men det gode er, at når det bliver opdaget, den her Zero Day, den her sårbarhed, så kan den også blive fjernet, indtil de finder en ny. Ja. Men det er fucking skræmmende, som du siger, Rasmus, det her med, altså, det har jo nogle grimme implikationer, hvis de kan installere sådan nogle ting på de computer. Hvad så, hvis det havnede i hænderne på nogen, som havde nogle meget, meget værre intentioner med... For man kan sige, det der sådan har været konsekvensen, og så videre, det er drengestreger, men... ja, netop, lige præcis. Mindre venligsindede røvhuller kunne lave sådan rigtig meget ballade, hvis de har fingrene i den samme kædehus. Ja. Ved vi om det der anti-cheat, der de bruger, ved vi hvad niveau det kører på PC'en? Det er fordi, med det samme så kommer jeg til at sidde og tænke på alt det der palaver, der har været med Valorant's anti-cheat om, at det kører på kernel-niveau, og det så kunne åbne en dør til alt muligt lort. Jeg ved det ikke, men jeg hørte også, altså, jeg læste et eller andet sted tidligere i dag, at den vist var blevet udelukket som mistænkt, at nok ikke er den vej. Ja, de har helt vasket hænder på det og siger, at det er engine. Men jeg kunne godt sådan have tiltro til, at hvis det viste sig, at anti-cheatet'en opererer på den niveau... Ja, det er oplagt med retningstanken derovre. Så kunne det være det, der gjorde det. Det fandt mig hyggeligt. Og det er grunden til, at jeg havde nægtet at installere Valorant eksempelvis på computer nogensinde. Det er fordi, at det opererer på så dybt niveau, at hvis der var nogen, der fik fingrene i kagedejen, så kunne de bare... Det er en sindssyg nyhed. Det var godt, vi tog den med sig. Ja. Mine damer og herrer, det har været episode 154 af Arkaden, og vi er jo tilbage faktisk allerede her i weekenden med sådan noget bonus, noget på Twitch, hvor vi sidder og streamer fra Minamumis Twitch-kanal. Den synes jeg, man skal tune ind på og sidde og se os være live fra 10 til 17, både lørdag og søndag. Og så er vi selvfølgelig klar med en anmeldelse igen på næste søndag, der kan fortælle, at der kommer man til at kunne høre vores anmeldelse af Resident Evil 3 remaket. Og ugen efter, der kommer vores anmeldelse af Rise of the Ronin med Kasper Pedersen, som er anmelderen på vores hjemmeside, og mig og Jakob E. Hensley.
fra Betacritic. Vi anmelder det spil sammen. Det bliver mega, mega spændende. Jeg tror, det bliver en interessant episode. Det er jo et spil, som Kasper han selv har... Altså, du ved, da året startede, så kaldte han det her, det var det nye store PlayStation-hit. Jeg ved, om det er det. Mine damer og herrer, tusind tak, fordi I har lyttet med. Husk at gå ind og skrive, at Nikolaj han er et fjols, og han ikke fatter det der med GTA-effekten. Wow. Ja. Husk, at I kan følge med til komme ud og flyve hver mandag mellem klokken 19 og 23, hvis I bare går ind på vores Discord. Det er rigtigt. Vi får lige sat nogle streamerkanaler op, ikke også, Morten? Skal vi gøre det? Ja. Det er rigtigt. Hvis I er heldige, så kan det være, at Nikolaj han gør det igen på mandag, og så skal I ikke regne med, at det nogensinde sker igen, for så mister han interessen for det. Præcis. Ja, han har da allerede gjort det to gange. Ja. Det er løgn. Søndag, jeg er ved at pisse i bukserne. Nej. Ja. Vi der var her. Tusind tak, Rasmus. Fordi vi ses, Rasmus, han forlader rent faktisk lokalet. Så lad os forlade den her podcast. Rasmus, tusind tak til dig. Nikolaj Jyde, tusind tak til dig. Morten, yes. Tusind tak til dig. Du var her, Morten. Morten Uup. Ah, vi ses igen næste uge. Hej.